Velkommen tilbage, mine damer og herrer, til endnu en god omgang relevant podcast, hvor vi i dag selvfølgelig forkæler jer alle sammen en lille smule, eller det kommer an på, hvad I synes om ham selvfølgelig, men det er gode gamle Beggelund. Ja. Så begge. Der er nok ikke mange, der synes, det er forkælelse, men det jeg tror, alle er tilfreds, undtagen en. KLB, eller hvad? Møns. Møns? Møns? Møns vil jo gerne være første vikar. Ja, det er faktisk rigtigt. Så det vil være Møns usikkerhed, vi, ja, det er rigtigt. Vi tester i dag. Men det er jo heller ikke vikar, han anden som begge, det er bare gæst. Gæst, ja. Så begge, ja, er den første gæst. Jeg er faktisk overrasket over, at Møns ikke er her. Jeg tror, han stod bag kameraet nu hver gang. Nej. Det var kigget. Det var også lidt sindssygt, at jeg skulle stå sådan 4 timer og bare glo på os. Han var lige for en stol. Hvad laver han ellers? Det er faktisk et godt spørgsmål. ikke rigtig meget. Men den ene gang, han har gjort, der blev vi demonetized, så... Det er rigtigt. Det er faktisk true. Så streaken er ikke så god mere. Møns, han grinder CS, og så sidder han op til klokken 8 og har deep forts. Og har hvad? Deep forts. Ja, okay. Det var det, han sagde til forleden. Ja, han bare sidder op og bare tænker. Det er fucking random. Så han skrev klokken 13.30 eller sådan noget til mig, sådan, godmorgen. Og sådan, nå, men hej, Møns. Ja. Hvad fanden? Jeg har spillet CS hele natten. Han er så hyggelig. Bare solo. Han er så hyggelig. Hvem er begge? Spiller du også bare CS hele natten? Nej. Nå. Spiller der et par games om aftenen nogle gange. Hele natten, det kan jeg stadig ikke holde til, men det fordi det går bare ud over dagen efter. Så det er du jo også ved at blive gammel, Begge. Hvordan har du? Jeg har det meget godt. Du er også ved at blive gammel. Nej, du begyndte at give hånd i stedet for high five. Ja, sådan, ja, jeg er da blevet ældre og sådan noget. Hvornår var du 22? Det var for 6 år siden. Nej, det er rigtigt. Shit. Så det har været hvad? Jesus. Det har været FIFA 18. Mm. Så du synes, det var liquid? Ja. Sindssygt. Jeg havde jo også forventet i min FIFA-karriere sådan... Du ved, jeg var så passioneret inden for e-superligaen og alt det der, det var der, at jeg tænkte jo sådan frem i tiden. Så da jeg var sådan 18, jeg tænkte sådan, bro, jeg kommer til at peak som 22-årig. Og jeg rører ikke spillet som 22-årig længere. Så du har peaked? Det vil jeg gå ud fra. Okay. Kommer lige og stjæler viewsene hver år i oktober, og så smutter han igen. Nej, det er Fredberg, du tænker på. Det tror jeg også. Matt, Madsen Gaming, Fredberg. Yes. Oh yeah. Vi skal lige have grinden. Det kan være team of the season. The comeback. Det sker jo ikke, jo. Det tror jeg heller ikke. Men det er også vildt, fordi det eneste, jeg bruger en PlayStation til lige nu, det er at opleve mit fucking headset. Det er sygt noget. Ja, okay. Den samler bare støv ind. Det er sygt nok. Ja, det kan være, vi skal give den til Stata Hype for Team of Season. Kom om. Altså nu er der lige birthday først, jo. Det er også hype. Wow. Hvornår er det nu? Lige nu. Det er lige nu. Shit, man. Ja, man. Sindssygt. Og I prøver at skabe hype. Altså, de har jo givet mig lov til bare at give en Messi væk. Det synes jeg er ret gøy. Eller Shota. Okay. Eller ja, et valgfrit kort fra hold 1. Og også for hold 2. Hvor jeg bare tænker, er det fordi EA gerne vil give tilbage til folket, eller er det fordi de kan se, at tallene er så lave, at de er desperat for at hive folk til? Jeg tror, det er fordi, det er desperat. Ja, jeg tror også, det er desperat. Men problemet er stadig, går du ind i store, så er der en 600, en 650, en 700, en 750, en 21, en 30, en 40, en 50, en 100, en 125, you name it, Copac. Og folk køber bare det hele. Og folk, de jo, altså Baton, han har åbnet det, inden vi overhovedet når blink. Ja. Altså, jeg gjorde det heller ikke nemt for mig selv, at jeg en dag fik den der feeling, sådan, jeg skal lige bruge 2 millioner coins på pakker. Nej, det var ikke så godt. Det var lige under 10 efter, jeg tænkte, jeg pakker den 10 efter, jeg, jeg er klar. Det gjorde du ikke. Nej. Det gjorde du ikke. Nej. Sluttede ikke lige karrieren af med en Simon via Christi, ligesom Opinji. Det kunne altid været lækkert. Der var faktisk nogen, der spurgte, jeg lagde et Insta-post op netop, eller omkring emner, og der skrev folk sådan, hvad status var sådan med FC24 for dig. For mig? Ja. Yeah. På grinden, som altid. Okay, jamen du er lige på landsholdet. Faktisk, sådan, den her weekend er den første weekend, altså den vi lige har været i, første weekend i sådan 4 måneder, hvor jeg ikke har spillet VL på begge accounts. På begge? Hold da ikke. Det er også en dedikation på et andet niveau. Bro trækker ikke vejret, altså. Nej. Det er vanvittigt. Det er sindssygt. Det hygger mig bare. Ja, jamen det er også fair. Bro, han sidder stadig med controlleren i hånden. Du kigger ned. Skulle lige være sikker. Jeg har da ikke en controller med. Men du har jo peaked nu, du har været på landsholdet. Ja. Og jamen, jeg blev også udtaget ugen efter til sådan en venskabsturnering. Og så gør du ikke? Nej, der meldte jeg sgu fra. Jamen, jeg skulle arbejde jo. No, okay. Så der var ikke... Det sagde i orden. Man får jo ikke, det ved jeg ikke, om folk ved, men man får ikke penge for at spille for landsholdet. Det er en, det er en ære. Så det var sådan... Og Norden skrev det. Han vidste godt, at jeg skulle arbejde Norden, fordi det var et DBU-event. Så han skrev også, jeg ved godt, du har det her, men vi vil give dig tilbuddet alligevel. Forstår godt, hvis du siger nej-agtigt. Og så er problemet, når man så lige har fået sådan... ja, fået lidt gejs for det igen, så ved man bare, at nu er der ikke mere med landsholdet. Så er det bare slut. I år. Fordi at Anders, han skal spille det her EM, som han lige har kvalificeret til i weekenden, og det har de allerede spillet om i januar, at det var ham, der skulle repræsentere Danmark. Ikke fordi, at jeg havde slået ham eller noget, men det, ja. Man havde håbet på, at der var flere 2v2 ting og sådan noget der. Ja. Så du lavede lige den der Simpson-gift der med lige at gå ind ad døren, tage den på, rundt om, tage den, yes, ja, og så ud. Har du nogensinde set Simpsons egentlig?
Eller har du kun set gipsene? Ej, jeg har ikke sådan decideret at sætte mig ned og trykke ind på sådan noget. Nej, jeg tror engang, der gav jeg forsøg med Family Guy. Ja, og det er også sjovt. Det er altså ja. Men så gik jeg bare mere hen og sådan så... Se, du ved sådan, jeg var det der 24-kid, så gik jeg ind på TikTok i stedet for at så sådan funny moments. Altså, det var sjovt i stedet for at se et helt afsnit. Det er så vildt, det der vi også. Ja, lige så snart vi kommer over de der 10 sekunder, så det er for meget til mig. Ja. Du er en af dem, der ødelægger YouTube-visningerne også. Ja, det du hellere vil se TikTok. Det vil ikke undre mig. Jeg er netop den, der kunne finde på at se en YouTube-video på fucking TikTok. En hel YouTube-video på TikTok? Ja, no. Hvor det bare er part 1, part 2, part 3. Så man bliver mere. Så kan jeg sidde der. Det er så vanvittigt. Ja. Altså, jeg er engang blevet fanget i at gøre det sådan med Prison Break. Jamen, sådan gør jeg også. Sådan et afsnit der. Generelt set, jeg bruger sygt meget tid på TikTok. Det er fandme dumt. Det er det faktisk. Det er sådan en lorte app. Hvad er som slettet en måned? Det ville du ikke kunne jo. Nej. det burde være et eksperiment. Ja. Altså, jeg kunne godt. Jeg tror ikke engang, jeg har den på min telefon, faktisk. What? Jamen, jeg bruger det kun til at uploade det samme, som jeg uploader på YouTube, shorts. Nå, ja, selvfølgelig. Markedsføring og sådan noget, jo. Ja, ja. Det er godt begge. Det kan jeg også godt lide. Nu har jeg snakket lidt med nogen inden fra Splay den sidste uges tid, og de prøver rigtig meget, kan jeg fornemme, inden ved YouTube, at push YouTube shorts. Ja. Altså, det er virkelig sådan, det sagde de i hvert fald, at hvis man ikke putter rigtig meget arbejde i YouTube shorts, lægger dem op, så er YouTube sådan lidt, så kan du godt fuck af ud af deres recommendations. Altså, normale videoer også. Ja. Jeg skriver lidt til Niller. Vi skal have shorts. Ja, altså det var sådan ret meget, det jeg kunne fornemme. Okay. Ja. Men du laver separate shorts. Du laver ikke highlights for videoer, right? Nej, det burde jeg. Det ved jeg ikke, om man burde. Jeg ved ikke, hvad der er. Nu siger Claus, det kan jeg godt lide, og man skal lægge meget. Jeg lægger ikke meget arbejde i det. Nå, okay, altså, det er meget okay. Simpelt, det jeg laver. Men det er bare, fordi hele min plan med det her TikTok shorts, det var først og fremmest, så på det her tidspunkt sidste år, der lå jeg og fik 30-40.000 visninger, sådan på en måned. Og nu på grund af mine shorts, så ved jeg, så kommer jeg op på 130-140. Det giver bare mere for folk, der kommer ind og kigger, okay, hvordan går det for ham i forhold til eksponering og sponsor og alt sådan noget der. Ja. Og jamen, så har tænkt, ja. Min plan var med TikTok. Jeg tror ikke, jeg er stor nok til det, men jeg vil lægge, grunden til, at jeg lægger de samme ting op på shorts og TikTok, det er fordi, så på et eller andet tidspunkt, så vil jeg bare give den en kold tyrker på TikTok, og så håbe på, at folk tænker, når det kommer også op på YouTube shorts, så går jeg derind og kigger med i stedet. Jeg ved ikke, om det er sådan, det fungerer. Det ved jeg heller ikke. Men det er da forsøg værd. En god strategi. Følger folk nogen på TikTok? Kommer de ikke bare frem i deres ting? Jeg har 2.000. Det er jo meget godt. Holy shit. Hvad mener I? Jeg ved, I begge to har meget mere, eller hvem er sidder med, som om det er sygt. Hvad er det, men jeg spiser hot dog, mor. Det er det, I know. Jamen, jeg følger heller ikke nogen, så nogle gange så dukker de op på en forjupage, så er sådan lidt, når jeg ham har jeg fulgt for sådan fucking 4 år siden, eller et eller andet, så dukker de bare frem. Men jeg synes, det er fucking svært med det der YouTube shorts og TikTok, fordi jeg synes, det er svært at se, hvilket resultat det gør for dine videoer. Sådan, jeg er jo med på, hvis du kigger nu på... Det giver ikke noget resultat. Altså, det gør ikke noget... Jeg tænker, folk klikker mere ind. Sådan, om det gør, at der er en, der sidder sådan, jeg vil gerne trykke ind på video nu. Ja, eller hvis YouTube du lægger highlights op. Ja, for eksempel. Ja. Altså sådan, jeg tænker jo TikTok nu, så tænker jeg sådan, hvem der er blået op på det. Sådan som ham der, Angry Jens og Danny Arians og sådan noget. Mm. De blød jo op rundt af netop sådan nogle clips der. Men jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det er en ting i Danmark. Altså mit eksempel skulle vel være Broliver. Mm-hmm. Ham lærte jeg at kende på grund af TikTok. Mm. Ja. Desværre kan man også sige, altså sådan, okay. Desværre? Okay. Jamen, jeg tænker ham der Kisuren. Han er jo så også kommet lidt med ind, og nu han er i medier og diverse ting. Men for eksempel, altså podcast, de der bedøvende podcast der bare allerede kigger på os og skider os lige i munden. Med mængden af gæster og sikkert views og alt det der. Det er jo også bare TikTok, det hele, hvor man bare ser dem. Yeah. Ja, det så det er en måde at vokse på. Det er det, men jeg føler, når vi har lagt clips op fra podcasten, så er det ikke fordi, det er sådan decideret har gjort en kæmpe forskel for os. Nope. Jeg tror bare, det gjorde det i længden jo. Ja, yeah, det er også det, men det er derfor, jeg mener, det er svært at se, hvis man skal putte meget arbejde i det, om der overhovedet er resultater i det. Så må man gøre det. Ja, lad mig gøre det. Ja. Jeg tror også, han er rigtig god til at klippe sig en TikTok. Ja, jeg tror, det kunne være meget godt, fordi så kan det godt være, at hvis der dukker et eller andet klip op, lad os sige for 3-4 uger siden, som er begyndt at komme ind i algoritmen, så har de måske set den podcast, men så det var et fucking vanvittigt fodboldtake, han havde der med, at nu vil jeg ind og se den nyeste podcast, for at se, hvad han siger om den her gang. Det var også lidt det vibe, vi håbede at få i forhold til Watch Along, jo. At folk, de vil tune ind der. Det var ikke, fordi vi ville være ligesom pitch side, der bare vil sige noget for at sige noget. Nej, altså, håbløst. Ja, så nogle typer der, jeg føler faktisk, det er en ting over i UK, men næsten alle, der starter en podcast, eller whatever. Ja. Skal jeg sige et eller andet wild, så vi kan få folk ind? Men jeg overvejer, hvis vi lavede sådan et eksperiment, hvor vi sagde ting, vi ikke mente. Ja. Altså legit, og bare for at se, hvilke resultater det vil give. Vi sagde nogle ting, og så lavede vi det på TikTok. Sådan et eller andet med, altså at Håland
han er faktisk cirka på niveau med at få Fofana for Burnley. Hvis man hvis de byttede hold, ville de lave lige mange mål, sådan noget. Ja. Så folk tænker, fuck, I dumme, og ja, alt det der. og vi vil ikke mene noget af det, men vi får sygt mange. 100% det vil få masser af visninger, og det vil få mange til at se, om I sådan siger sådan noget dumt noget hver gang. Ja. Okay. Ja. Men jeg tror også bare generelt, englænder er jo også bare dumme. Fordi så tyner de. Altså yes, der, jeg tror i Danmark, der vil de bare tænke, fuck de dumme as fuck, dem skal jeg køre på. Men jeg tror i England, der vil de være sådan, fuck de dumme as fuck, jeg skal ind på deres stream. Og svine dem til. Ja, jeg skal ind og svine dem til. Og så bliver de siddende. Jeg tror bare i Danmark, der er det sådan, jeg skal ikke lytte til jer længere. Det kan godt være. Okay. Det håber jeg lidt. Ja, det håber jeg også. Ved jeg ikke. Lytter jo stadig. Ja, sådan har jeg, jeg ved ikke. Jeg har jo hørt nogle af dine holdninger. Har I nogensinde set det der pitch site? Fordi jeg har kun set dem på TikTok, og der er jeg bare kommet frem til, det skal jeg ikke se. Ja, jeg har set meget lidt af det. Det har jeg ved, hvis de har haft nogle sjove gæster, altså sådan road to show eller sådan noget, så kan jeg godt lige se, om der sker eller noget sjovt. Men hver gang de åbner munden og snakker fodbold, så jeg kaster op. Ja. Også fordi selv i de der clips, ikke, den måde, de sådan afbryder hinanden på og snakker i munden på hinanden, det er jo helt, jeg kan slet ikke forestille sig den skik der med, at man ikke kan lade hinanden snakke. Nej. Det er det folk, de vil have. De vil have debatter, de vil have... Ja. Det er ligesom overvej... Jeg tror også, at det sådan, jeg læste om det i en bog, hvor sådan alt det her med medier, at alle de nyhederne, det er altid det negative. Der står aldrig nogensinde noget godt i nyhederne. Præcis. Fordi det er ikke det, folk de craver. De craver, hvem er død, hvem er forsvundet, hvor der er en naturkatastrofe, hvor dit og dat. Ja. Mm. Og det er bare sådan, det er rigtigt. Hjernen, den vil bare have alt det dårlige. Ja. Og det er derfor, folk de vil se, når folk siger noget dumt, så man kan være uenig, så man kan være aggressiv på dem. I stedet for, at man bare, fuck, jeg er enig. Det skal jeg fandme se. Ja, det er ikke sjovt. Og det forstår jeg jo ikke. Altså, hvis jeg kan lide at se noget, så vil jeg se AFTV, når jeg tænker, okay, ham der, han har noget at sige, hvor jeg sikkert er enig med ham. Det vil jeg gerne se. Hvis jeg ved, at der er en, der siger noget, jeg er stik uenig med, har jeg ikke noget behov for at se det. Men der er jo folk åbenbart forskellige. Ja, yeah. Yeah, det er 100%. Det er vel fordi, også bare det der med, at man kommer også i den der onde silde med f.eks. pitchside, at de sådan, når du venter bare på, at de siger et eller andet dumt. Altså, ham der Tom Gary, ham er, jeg kunne fucking slå om, eller altså, hold kæft for en dum øje på det. Han siger, det er cringe at have ens fans fodboldtrøje på, eller ens 12 fodboldtrøje på, sådan en lignende. Men Renato-trøjer, de er fucking fede, det må du gøre. Det er så unfair, fordi det insinuerer bare, at så må du først have din nuværende klubs, altså nuværende sæsons klubtrøje på om 15 år. Ja. Altså, så men igen, det ud, mener, men det, sådan noget mener han jo ikke, det var noget, han siger, fordi det giver visninger. Ja. Jamen, det er så dumt. Men det mister bare alt charme, selvfølgelig. Det kan være, at han skal snakke lidt mindre fodbold og røde lidt mere med sine venner. Det kan selvfølgelig godt være. Jeg vil også sige, at han burde bare snakke mindre. Folk, der er fra Birmingham, de skal ikke snakke. Ej, det er den værste accent i hele verden. Ja, det er det. Men det er en helt anden sæson. Jeg kan slet ikke finde ud af, de accenter over England. Sådan, jeg ved, hvad en sådan Liverpool-accent er. Ja, det er Jamie Carragher. Ja, og så ved jeg, hvad sådan London, eller hvad man kalder det er. Hvad med Manchester? Jo, sikkert ja. Er det sådan Angry Ginge, eller hvad? Ja. Ja, okay. Altså, hvis Bodda. Præcis. Ja, nemlig. I saw the Bodda. Altså, ved at sige Birmingham. Du ikke, altså, hvis du har hørt Jack Grealish, og du har hørt Tom Garrett, det er Birmingham. Okay. Og det er, de sidder klam. Og Newcastle, det skiller sig også lidt. Er det værre end Scouse? Altså, når du hører Curtis Jones snakke, for eksempel. Ja, jeg synes Birmingham er værre. Jeg kan jo næsten ikke fatte en bønne af, hvad Curtis Jones siger. Jeg forstår det ikke, men det lyder bare. Det er fordi, folk i Birmingham, de lyder så arrogante. Nå, ja. Så er det bedre ikke at kunne forstå dem, faktisk. Ja, ja, det er fair. Bare også deres ansigtsudtryk, sådan, Ja. Ja, jeg tror, det er, fordi jeg bliver irriteret, når jeg hører en, jeg sådan fra Birmingham snakker sådan noget. Hvis jeg hører en anden fra Liverpool snakke, så er jeg bare sådan lidt, jeg ikke rigtig, hvad du siger, men altså, det er lidt sjovt. Good point. Ja, det er sådan, jeg ser på det. Har vi nogensinde haft en fra Sjælland på podcasten? Jeg ved ikke. Det er jo begrænset med gæster, vi har. Men altså, jeg tror, vi kan narrow men it. Alligevel, vi har vel haft efterhånden samlet 10 mennesker. Det må snart være KLB's tur, så. Ja, det tænker jeg også. Vi skal have revealed KLB til alle. Ja. Altså, jeg ved ikke lige, hvor Mathias Hårgaard han er fra. Er han ikke en Aalborg-dude? Jeg tænkte, om han var sådan noget, faktisk nede Vejle? Med dig af. Ja. Sådan noget Fredericia. Han har ikke sagt Vejle? Jeg ved det ikke. Det siger mig altså også et eller andet, han siger noget. Men samtidig vil det ikke overraske mig i forhold til hans dialekt, hvor han skulle være fra, og hvis det var over fra Sjælland af. Men ellers, Glas og dig, det er fynboer. Har vi flere fynboer? Ja, Klaus, selvfølgelig. Ja. True. Vi er jyder. Opinion er jyde. Ja. Jax er jyde. Ja. Dingo. Hvem er I ellers? Dingo. Jyde. Ja. Det er jo det, jeg siger. Vi har ikke haft så mange. Nej, men er vi stadigvæk potentielt haft 0 fra Sjælland? Ja. Ja, det er vildt nok. Det er lidt, faktisk, ja. Lidt diskriminerende, faktisk. Ja, og lidt ekskluderende. Vi må høre nogen ind. Altså, det gør ikke mig noget personligt. Jeg fik jo at vide her den anden dag, at Sønder, han skulle på vores podcast den her uge. Ja, det hørte jeg også. Ja. Okay, simpelthen. Jeg ved ikke lige, hvor det... Så var jeg sådan, nå, okay.
Det havde jeg ikke fået at vide. Så da JK han spurgte mig, om jeg ville være med, der var sådan, det kan kun blive en dårlig ting for mig. Så bliver folk virkelig skuffet, hvis de regner med det ham. Nå, jeg blev så, jeg fandt så, eller det ved jeg ikke, jeg blev forvirret, fordi det sker han ikke. Hvem fanden sagde det? Jeg ved det ikke. De kom også ind på min stream, og så sagde de sådan, om Sønder skal snart med på Relevant Podcast. Skal det? What? Okay, så vi alle fået at vide, at han skal være med, men der er ikke nogen, der ved. Nå, det jeg læste var, at han havde sagt på sin stream, at han skulle optage podcast på fredag, og så var alle åbenbart sådan, så kan det jo kun være relevant. Okay, så det er ikke noget, det er bare noget, folk har skabt, fordi han skal være med i en eller anden podcast. Okay. Men jeg er glad for, folk i det mindste tror det også. Ja, men det er sådan noget, sådan noget, vi slet ikke stod nok til. Men det vil, jo, men det vil, fordi han åben for os og sagt, at han gerne vil med. Ja, det er rigtigt. Podcast. Hvad er problemet så? Hvorfor han ikke skal være med? Jamen, hvorfor er han ikke med, hvis han har sagt, han gerne vil? Ja, men han er travl. Så travl er, og så er han også lidt dum. Han er åbenbart ikke travl nok til ikke at skulle være med på fredag. Nej, det er rigtigt, det er rigtigt. Jeg tror, jeg kolder det dem, der bedøvner. Ja, det tror jeg nemlig. Der bare hiver alt. Skulle det ellers være. Ja. Mark, der lige på. Det kunne sgu godt være. Ja, det kunne godt være. Det vil jeg bare gerne. Ej, det vil simpelthen være for mærkeligt. Det vil jeg se, det matchup. Det er bare Mark, dybt seriøs og sønder bare, come on, dog. Ej. Eller ham der Ludvig der. Han er meget chill. Ludvig, han er faktisk konge. Ja. Jeg ser, det er faktisk en af dem. Det er lidt ærgerligt, fordi ja, det er sådan, jeg tænker om marketing på TikTok. Jeg ser så mange TikToks af ham, og de er sygt spændende og sygt gode, men jeg har aldrig klikket ind på hans podcast. Og jeg ved ikke, hvorfor. Nej, okay. Fordi det lyder godt. Ja. Det er der måske andre, der har gjort. Jamen, så håber jeg da. Fordi det fortjener han altså. Godt menneske og flink fyr, tror jeg. Jeg vil sige, man skal aldrig stole folk på en podcast. Jeg så, har I set det med Joe Rogans podcast? En af hans forrige gæster. Nej. Nå, det, var en, det var en tidligere forkert dømt, jeg ved ikke, om det var morder, eller han var dømt for et eller andet, som han så ikke havde gjort. Så en måned senere, så begår han et mord. Hmm. Efter okay. Han havde været med på podcasten. Ja, og han var sådan ret stor sådan advocate for det her med sådan at få folk ud af fængsel og rehabilitation og sådan noget der. Så man tænker sådan, om han er virkelig en angel. Og en måned senere, så har han bare et lig, han fryser. Ja. Så slicer han bare lige en anden. Ja. Så det lyder vi. Jeg siger bare, jeg stoler ikke på nogen. Det er overhovedet ikke det, vi siger. Okay, fair. Bare og I skal heller ikke stole på de tre gutter, der sidder her og laver det normalt. Det er det, de også prøver at sige. Nå, ja. Ej, det kan man godt. Ikke? Det, jeg synes også, vi er der. Ja. Altså, hvad siger du det? Jeg vil jo mene... Og der er helt andet, hvis du pinder med. Det er rigtigt. Ja, jeg synes faktisk, man mest skal stole på os. Vi er dem, der har snakket sådan mest om seriemordere på podcasten nogensinde. Jeg føler også, vi er den mest ægte podcaster. Præcis. Så det er jo sådan, når man snakker om det, så vil det være dumt at gøre det. Det får man skal holde sig rigtig low-key, hvis du gør det. Præcis. Det kan jeg selvfølgelig godt se. Men mindre at det er et cover-up, fordi at folk ikke tror, I gør det, fordi I snakker så meget om det. Det er en double bluff. Man kan godt mærke, der bliver spillet Among Us herinde. Hvem kan man stole på? Jeg har allerede taktikkerne, ikke? Ja. Klar til næste gang. Du har jo optaget Among Us'en også. Ja, vi optog alle sammen jo. Ja, det er rigtigt, vi optog alle sammen. Men du har tænkt dig at poste. Ja. Og det er jeg også, men mit er et lidt længere projekt. Ja. Men har du tænkt dig at poste det? Ja, jeg lægger det bare, altså bare mit point of view op. Jeg overvejede også, at dem, jeg tror, jeg var en post to gange, og der overvejede jeg, når du havde uploadet din, så dagen efter eller sådan noget, eller på dagen, så upload mit POV for den runde, hvor man er, fordi, har du også tænkt dig til crewmate med? Ja. Jeg sad bogstaveligt talt og snakkede hele optagelsen igennem. Shit. Okay. Og jeg sidder og siger måske 10 gange, at det er fucking svært at koncentrere sig om at spille, når jeg skal sidde og snakke samtidig. Ja. Fordi at, jeg lægger ikke mærke til noget. Altså, jeg lægger ikke mærke til noget, fordi jeg bare sidder og waffler. Ej, det vil sige the same. Jeg lå heller ikke mærke til ret meget, når jeg bare gik rundt. Og jeg gik meget rundt. Ja. Jeg har svært ved at balancere det, fordi det var nemlig, ja, enten så snakkede jeg hele tiden, eller så sagde jeg intet. Ja. Jeg kunne ikke sådan finde den der balance der, for nogle gange så var jeg også imposter, så var jeg sådan, jeg skal virkelig koncentrere mig. Ja. Så jeg sidder bare sådan her. Jeg synes, jeg tror, jeg optager jo, vi prøver det her, eller sådan, prøver at snakke til folk derude, så ja. Jeg glæder mig til at se det. Jeg glæder mig til at se den første del der. At Niller, han har tænkt sig at springe ud i det, det er fuldstændig crazy. Altså også fordi, at jeg skrev lidt med Niller i går, hvor han spurgte, om jeg sådan vil have updates, og sådan, altså kom endelig med det. Og han sagde jo, at hvis han lavede en fejl, så ville det tage ham flere timer at ændre fejlen. Oh my God. Og han sagde, så skrev han så også, sagde til mig selv, at jeg skulle fixe renderproblemer, før vi går i seng, 5-6 timer senere, og jeg blev kun marginalt klogere, men det første game er uploadet til JK Second, så vi kan faktisk se den efter podcasten. Okay. Jeg tror ikke det hele første episode, jeg tror, fordi der kommer 3 games med. Ja, men det er vel bare sådan for review. Ja, jeg tror, at... Jeg tror faktisk, at han har jo så mange filer, så jeg tror faktisk løbende, der render han dem, for at det står som én fil. Så hans redigeringsprogram ikke kræver lige så meget. Det kan godt være, ja. Det kunne være rigtig smart. Og så bare smide det ind sammen. Ja. Så det, ja. Det er et good shout. Det var det, jeg blev nødt til at gøre med min London-vlog. Holy crap.
Altså, jeg har sat den til en forkert fil på det der kamera. Nå, var den stor, eller hvad? Nej, nej, det var ikke det. Det var bare, den var sat til en anden fil, som mit redigeringsprogram ikke kunne tage. Så jeg når over halvvejs i det der redigering. Jeg er flyvende, klokken er 12, den skal først ud klokken 3, bro. Jeg chiller alt det fint der. Lige pludselig siger mig, Vegas bare svarer ikke, og jeg har ikke gemt det. Oh my. Det er sket mange gange for mig. Ja, og jeg tænkte bare sådan, det er sådan. Du spørger også bare, hvorfor fanden gemmer du ikke? Fordi jeg tænkte ikke, det var crazy. Bare lige Ctrl-S. Det er hver gang jeg klipper, så Ctrl-S. Ctrl-S. Jeg svarer godt, bare jeg rykker et millisekund. Ctrl-S. Jeg gør det every time. Fuldstændig. Men det er seriøse. Ja, jeg er blevet buttfucked så mange gange på det, jeg gør det ikke. Jeg tror ikke, jeg gemmer en eneste gang i løbet af sådan en redigering. Det er ikke, fordi jeg redigerer særlig meget, men det er også sket for mig, at sådan lige... Du er syg hurtigt. Der mangler lige 2 minutter, og så går den ned, og så er jeg sådan, nå, ja, fuck det, mand. En gang til. Psykotisk. Det er 3-4 år siden for mig, eller et eller andet. Og så blev den ved, sådan, så altså, jeg åbner den faktisk op igen, og så siger den sådan, autosave, bla bla bla, vil du åbne det? Og så var sådan, helt sikkert, det tager jeg da gerne imod. Og så var det faktisk hele redigeringen, heldigvis. Okay. Og så gemte jeg, og så fortsætter jeg, og så svarede den igen, og så skulle jeg til at prøve, så prøvede jeg at render den ene del, og så fandt jeg ud af, de korte filer, altså sådan 10 sekunders clips, eller muligt, fra kameraet, kan mit redigeringsprogram åbenbart ikke til. Oh. Men det kan ikke nå at load det, eller et eller andet. Så jeg skulle... Var det fordi, du havde ændret FPS'en, eller hvad? Nej, jeg aner det ikke. Mm. Det var, et eller andet med filen. Så jeg blev nødt til at klippe alle de små sekunder ud, eller filer, der var, fjerne dem, render den store ting, jeg havde nået indtil videre, og så gå i gang derfra. Og så, nej, så skulle jeg så convert alle de små filer til en anden fil. Fik du den ud klokken 3? Nej, jeg fik den først ud klokken 5 stykker. Ja, okay. Men jeg sad jo så, jeg skulle jo nå en masse andre ting, den der, jeg regnede med at være færdig med det klokken 1 eller andet, sad med det til klokken 4. Ja, okay. Damn. Det var sygt noget. Det kan jeg forstå. Så Niller, god luck. hvis det crasher for ham, så fuh jeg. Ja, jeg overvejer, hey, vi var 9 mennesker til Among Us, og han har fået camera gameplay og lyder sådan noget fra alle sammen. Yes. Ja. Men der er ingen, der har gættet på at lave fejl, så? Nej, jeg spurgte ham. Wow. Nej, alt spillede bare, og jeg var sådan, what the fuck? Ja, vores gæster, der var med, de var også gode til at spørge, altså være helt sikker på, fordi jeg fortalte dem alle sammen, det var til din kanal. Og så tror jeg... Så gik de i panik. Ja, så tror jeg, det blev sådan, så skal jeg fandme ikke lave nogen fejl. Nej, det er rigtig nok. Hvad hvis det havde været til FIFA, mand? Så er det nok lidt ligeglad. Så. Okay, ja, fair. Fair. Fejl sker jo, ikke? Det er rigtigt. Det er rigtigt, men man gider heller ikke være den der nederen ene, der fuck, jeg glemte op til mikrofonen, boys. Men det er sjovt, så ser man Sidemen så mange videoer, og Deji's cam virker bare lidt. Nej, præcis, der er altid et eller andet, der så ja, man kunne nok godt finessen og så videre. Jeg håber jo, at det kan rykke videre, om Niller så vil fortsætte med det, og så man kunne begynde at eksperimentere mere med andre mods. Det har vi allerede snakket om i går, at vi skal have Sheriff, og vi skal have... Ja, vi skal have lige de der roller, men det gør det jo pisse. Den der reason, de har lagt ud, der er der jo også sådan, at imposters, de kan kommunikere. Men ja, det er noget, det er bare noget, de sagde. Ja, det er meget. Det er men også det der proximity, hvor man kan høre hinanden hele tiden. Det gør jeg fucking godt. Det tror jeg er sygt meget potentielt. Det tror jeg slet ikke, jeg ville kunne finde ud af. Ikke hvis jeg var imposter i hvert fald. nej, true. Ja. Man kan virkelig fucking godt. Det bare stinke virkelig meget. Ja. Det er bare være sjovt at gå ud af camps eller der, og så se nogen komme ned ad gang, mens der er en, der skriger, så der bare en det er. Og man kan bare høre stemme, dem bliver lavere i længere løbet. Men nu er vi i gang. Og sidste gang, jeg var her på podcasten, det var det, vi snakkede om, det skal vi gøre. Yeah. Og det har så været 4 måneder siden. Ja, og så fik Niller sat den der fil op, hvor altså et 4 sider langt dokument, hvordan folk de skulle sætte deres OBS op. Og hvis KLB kunne gøre det, så kan alle gøre det. Ja. Men det eneste, det jo krævede for os, det var jo bare, at vi planlagde en god chat dag i forhold. Ja. Mm. Altså, at vi, hvad var det? Så var folk så var folk klar på det. Jeg tager credit. Ej, det gør du ikke. Jo, fordi jeg sagde på podcasten, jeg satte dilemma op, hvad sker først? Møns under 90 kilo, eller Among Us. Så jeg bragte den op igen. Okay. Og så tror jeg, at jeg sagde, jeg tror også, du sagde det, Matt, at Møns under 90 kilo først, fordi Among Us sker aldrig. Det er sagde det? Jeg var overbevist om, at det var bare sådan det. Ja. Men det var mest alt, fordi jeg ikke kunne forestille mig, hvem de 10 skulle være. Men sådan, det kunne jeg heller ikke. Dem vi fik ind, det var godt. Det var godt squat, godt squat. Man kan altid finde folk. Godt squat. Ja, og jeg tror også, at den første gang er den sværeste. For jeg tror, når folk vidste, den klarer sig godt. Lad os sige det. Så tror jeg, folk kommer til at twerk for at være med. Tror du? Jeg tror, der er større chance for det nu. Det tror jeg virkelig. At lokke folk med udefra, når de har set, hvor sjovt det faktisk kan være. Også fordi, du har jo legit til 4 videoer. Hvis han lægger 3 games op per episode, så har du det. Det er også det, jeg ikke rigtig ved, fordi jeg vil jo også gerne videre med roller og alt det her. Ja, ja. Så jeg ved ikke, hvor lang tid det tager at gøre alt det hele, for jeg kan heller ikke rigtig sætte ham til at... Det kan lave en hver dag, men jeg gider heller ikke, at der skal gå en måned mellem hver episode. Det kan være, at næste gang,
man optager, så skal du sådan skrive ned, hvis der er nogle virkelig gode games, så kan han samle de bedste games. Ja, ja, enig. Okay. Ja, også fordi, at så kan selvom... vi jo, så kan vi andre små børn, vi kan få lov til at lægge alt det andet op. Ja, og det, ja, det, det du ikke så i JK's Among Us. Åh, oh, det er en god titel. Det er smart, det, det her der, så du ikke i JK's video. Og så er det bare random Among Us. Så er det bare, så er det bare dig, der waffler hele. Det er derfor, jeg fast op sådan der. Okay, sorry. Men jeg... Hvad mener han? Hvad er det for noget? Ja, men det, der er med Among Us, det er, at jeg er jo fuldstændig ligeglad med det der med, at jeg havde intet behov for at skulle være en poster. Det siger mig, jeg kan slet ikke. Jeg tror faktisk, du vil være lidt frustreret over, at du ikke har været det, fordi det er jo netop din video. Så overhovedet jeg tænkte, ikke. Jeg tænkte, du skulle være lidt main character. Jeg har overhovedet intet behov for, altså hvis jeg ikke var med i videoen, var jeg ligeglad. Jeg synes bare, det kunne være et fedt projekt at sætte sammen, og hvis det samtidig kan være en del af noget, der kunne være sygt sjovt, det og selvfølgelig få succes, så er det pissefedt. Men i forhold til sådan en posterdel, da jeg var imposter, bro, jeg ved ikke engang, jeg panikkede, jeg sagde ikke noget. Det er fucking ubehageligt. Altså, jeg kan ikke, mit hjerte så, duk. Så, no joke, allerførste gang, vi starter, jeg ser, at jeg bliver imposter, over bare luk. det er allerførste gang, der skulle jeg heller ikke være imposter. Står der bare i hjørnet. Ja, præcis. Det gad jeg fandme ikke. Fuck, jeg synes, det var sygt ubehageligt. Men jeg glæder mig også til, når vi når længere, fordi nu har det jo været første gang, så folk har brugt deres klassiske lines, eller kaster dem ud. Yeah. Hvad begynder folk at kunne lyve med, og hvilket plays begynder man at lave? True. Altså, jeg prøvede for eksempel det sidste game, det gik jo så ikke godt. Jeg prøvede bare at kaste på Bimse, selvom han var den anden imposter end mig. Ja, det var også vanvittigt. Det var fuldstændig vildt. No spoilers selvfølgelig, men hvad der så skete efterfølgende. Ja, du var rigtig sjovt. God til det der med, når det var dig, så bare kaste den på hinanden. Sådan, i stedet for at være low key, så kan... Ja, du gjorde det mod mig. Ja, du skal ikke sidde og kigge sådan der, som om at... Altså, og jeg kunne bare ikke gøre noget. Jeg kunne ikke gøre noget. Fordi, lille spoiler, så sidder du tilbage med Bimse og Kai, ikke? Og dem kan du overtale til alting i hele verden. De hader mig jo som pesten. Ja, men det er min bedste venner. Ja. Sygt nødgang for dig. Jeg glæder mig til at se det, og jeg glæder mig til at se jeres perspektiv. Jeg glæder mig til at se... Altså sådan... KLB sagde jo, han ikke sagde noget. Men jeg ved, han er dum nok, så han har nok sagt et eller andet. Ja. Det der, han begyndte på i de sidste par runder, der går nok lang tid, inden de ser det jo. Ja. Men det var jo fucking troll. Ej, det var vanvittigt. Det var alt for troll jo. Ja, det var next level troll. Så spørgsmålet er, om han bare har siddet og grint af sig selv, eller om han bare har siddet og været helt stille. Jeg glæder mig netop også til at se de momenter, hvor han er alene. Ja. Hvor han gav mig. Hvad fanden er det? Også fordi Nilla skrev til mig efterfølgende sådan, er meetings normalt altid så lange? Og sådan, jeg ved ikke, om vores meetings er ekstra nær lange, men nej, det tror jeg ikke. 120 sekunder, det er meget standard, tror jeg. Okay. Nå. Der var jo også nogen, hvis de lige blev stemt ned, så... Eller KLB. Så, den var afgjort for 15 sekunder. Jeg skal lige pisse. Ja. Så bare venter i to minutter. Ej, det var fucking nødt. Men jeg synes, det var... Jeg ved ikke, om det var sjovt. Jo, det var... Det var nervepirrende. Jeg hyggede mig virkelig. Jeg synes, det var sådan en syg throwback. Ja, det var det også. Man røg virkelig tilbage i det. Gav lockdown vibe. Så jeg glæder mig til at se det endelige resultat. Og så også høre om Nellers proces i forhold til... Jeg gider ikke upload alle games, hvis det tager ham en krig, så man ikke kan nå videre til. Det kan også være, at han bliver klogere og klogere jo, i forhold til, om der er en nemmere måde, hurtigere måde at gøre det på. Det har jeg ikke nogen anelse om. Fordi vi optog jo 2,5 timer, så der endte med at komme omkring 10 games eller sådan noget. Ja. Flere, tror jeg. Ja. Ja. Men ja, Danish Among Us era starts now. Kom on. Ja, jeg er spændt. Altså, når man kigger på, hvad... Det er så også de store, altså Christian Kuhlbach og Morten og Matraus og sådan nogle. På Eden Poul. Ja, okay. Jeg ved, hvad man er. Jeg ved, hvad man er. Men jeg troede ikke, det var... Har han ikke bare været med i... Jo, han har været med. Ja. Okay. Jeg tænkte på nogen, der havde uploadet det. Okay, fair nok. De har jo hedder Next Level visninger. Ja. Hvor det har været... Altså, en person, du har set. Mm. Men det har selvfølgelig også været... I nogle tilfælde rigtig mange store navne, der har været med. Så jeg er lidt spændt på, hvordan folk de ser på det her. Ja. True. Many. Men jeg tænker også bare sådan... Der skal folk bare vide... Bare de content. Fordi altså, selvom... Ja, altså sådan som Kai og Bimse ikke er kendt i YouTube space, så synes jeg, at de var fucking grineren at have med. Ja, altså, jeg har flere moments, hvor Bimse siger et eller andet, hvor jeg bare sådan, altså, jeg er rigtig muter mig selv, bare for så at grine ham, fordi det var så sjovt. Så, Bimse, han er seriøst kampsjov, det er helt vildt. Ja. Og det er ikke altid med vilje. Altså, det er bare... det er det gode. Det er en ny karakter, der kommer ind i vores liv, og jeg kan lide det. Ja. Vi har brug for flere karakterer. Du har mødt ham i virkeligheden, ikke? Har du ikke? Det håber jeg ikke, fordi så lyder jeg jo for arrogant. Jeg siger nej. Nå, okay, fair nok. Det er jeg ret sikker på, jeg har. Spiller han i Hobro? Gjorde ikke det? Jo. Ja, så er jeg ret sikker på, at jeg har med dem, ja. Mm. Han er en kæmpe mand. Altså, han er 2 meter høj og 40 meter bred. Shit, man. Altså, og så er han bare så sjov og nede på jorden, ikke? Hvis man havde sådan en størrelse der, så kunne man jo tro, så var han sådan en lidt voldsom type. Det er han også nogle gange, men... Spillede han i Isogrand, da jeg spillede der? Jamen, det er det, jeg er i tvivl om, fordi han spillede vist 2 sæsoner, 3 sæsoner måske, men det kan godt have været efter dig, så jeg ved det ikke helt. Ja. Det er et godt spørgsmål. Jeg er faktisk i tvivl. Han er i hvert fald, han kommer til Ryslinge til sommer, så kan I jo vælge, om I vil join. Er det et nyt centerback, eller hvad?
Nej, ikke fodboldholdet. Jeg holder sådan en havefest, det gjorde jeg sidste år. Der var nå, nå, okay. Jeg troede, at sådan joined holdet. Der var der en af mine holdkammerater, han skulle køre os til toget, fordi vi skulle i byen. Og Bimse ind i sådan en lille skrotvogn der, ikke? Han sagde, at min bil har ikke været det samme, siden Bimse var i den. Og lige KLV med den bil også. Nej. Det kommer ikke til at ske. Der skal jeg møde, hvad det hedder, KLV for første gang. Det ville jeg også spændende. Det var rigtigt. Det var vildt. Det er hyggeligt. Om 2 uger. Halvanden? Ja, jeg er halvanden nu. Så er det sådan en major time. Yes. De er allerede gået i gang. Ja. Når jeg spiller lidt indledende runder. Heroic 3-0. Præcis. Come on. Det er rigtigt. Mm. Vi kan bare møde op på finaledagen, og så er der bare ikke nogen danskere tilbage. God sandsynlighed. Ja, det vil jeg også sige. Det er der rimelig stor sandsynlighed for. Det er lidt trist. Fordi det eneste fuldt danske hold, det er de der Ecstatic. Men de er vist 2-1. 2-1 nu, ja. Ja. Men der er vel nogle andre, man tager gæt på. Altså FaZe er vel også. Ja, og jeg har ikke fået Huxi for G2. Er de ikke også med? Jeg har ikke set CS i lang tid. Så jeg ved bare, simpelthen han spiller ikke CS2. Men det gør han nu jo. Han er lige kommet han til Falcons. Han er lige blevet lånt ud, ikke? Til Falcons. Så han skal spille Major. Nej. Jamen, Falcons, er de ikke med til Majoren? Jeg er så rimelig sikker på, de ikke. Fordi de er sådan rimelig gode ellers. Jeg troede, at Falcons var et dansk hold. Falcons, det er jo der, hvor Sonic også er. Ja, ja, det er magisk og snappy. Det er så crazy hold, når jeg lige tænker over det. Det er jo det. Men, ja, de har ham der Son Payes, der spillede i Enzo, også er rimelig dygtig. De har det godt hold, men jeg kan bare ikke huske, om de... Nej, det kan jeg synes bare, ikke. Jeg læste et eller andet, men det kan, være, det kan også være en anden turnering, så de er ikke de skuffede eller sådan noget. Nej, det er et Saudi-Arabisk. Det er sådan et... ja, præcis. De har pengene. Det er sådan en sportswashing project. Hvad med dengang, hvor Kreuz han tegnede for nogen? Kreuz? Ja, Falcons. Ja, det var et dansk... Nå, så der er 2 hold. Ja, Falcons er åbenbart bare et meget populært e-sports. Jeg kunne forestille mig, der godt kunne være Falcons. Det er sådan meget, skal vi ikke starte et hold? Ja, lad os bare kalde det Falcons. Ja, det virker så meget sådan. Har ikke rigtig lagt mere tanke i det, det lyder bare fedt. Yeah. Ja, okay. Men jo, der var et dansk e-sports hold, der hed Falcons. Ja. Der kom Kreuz også twerkende sådan for mig, og sagde, at jeg skulle signe for dem, fordi de havde bare Sky, så tænkte jeg, okay, helt sikkert. Jeg kan tydeligt huske, at det var Copenhagen Games. Ja, hvor han det var det nemlig. Han var fortæller. Ja. Jeg tror, at de gik rundt med klistermærker, hvor der stod Falcons på. Det blev tydeligvis ikke så meget med. Det gjorde det sgu ikke, nej. Stickers. Det gjorde det ikke. Men Kreuz, han chiller. Men jeg er glad for, at jeg skal over både fredag og søndag. Ja, du skal over, vi er VIP åbenbart. Ja, ja. Okay. Når du tager afsted? Hvad? Du tager afsted der til det der? Ja, ja, jeg har fået 6 gutter fra min fodboldhold med i stedet for, nu når I ikke gad. Jeg har sagt til dem, at de var anden valg. Det var de utilfredse med, men jeg må sige sandheden. Det var faktisk mig, der sagde til dem. Var det ikke? Nej, det var mig, der sagde det. Var det dig, der sagde til dem? Var jeg ikke egentlig opkaldet, da de fandt ud af? Nå, det kan godt være, at det var Kai, der... Ja. Ja, det kan sagtens være. Men hvad vil du så lave lørdag? Jamen, jeg tager hjem fredag. Så du tager hjem fra København? Bro, jeg kan jo ikke være væk en hel weekend. Nå, okay. Fair. Jo, men det var derfor, jeg spurgte jer jo. Det var fordi, så tænkte jeg, at vi bare kunne være der over hele weekenden. Nå. Men altså, vi kører jo i bil over, så vi kører bare frem og tilbage. Så. Det er sgu da fucking dyrt. Jamen, vi får mad og drikke og CS-billetter gratis. Så. Det er selvfølgelig rigtigt. Måske det og der. Mad også. Ja, ja. Skulle du have sagt det? Ja, vi skulle. Oh, ja, hvorfor inviterer du ikke jeg ikke? Sindssygt. Hvad sagde du lige med? Nej, jeg sagde ikke noget. Jeg er ikke med, Falcons. De er ikke med? Nope. En katastrofe. Så. Jeg føler bare, at jeg så, at de havde netop lånt simpelthen sådan 2 måneder. Ja. Så jeg tænkte sådan... Men de, også, de spiller jo turneringen hele tiden. Ja. Og jeg så den der første turnering, han spillede, og han var ikke særlig god, lad os sige det sådan. Nej, det er rigtigt. Hvad er der så store navn? Saibu der stadig? Ja, ja. Team Vitality selvfølgelig med Saibu, Apex og så videre. Og ham den nye. For Vitality? Nej, ham den nye fra Spirit, hvad er det, han hedder? Og Donk. Donk. Han er jo... Brother, det er det mest crazy han shit. Han kommer nok til at stå i finalen jo. Ja. Er det ham, der er den 17-årige? Ja. Ja. Som skider, og på rigtigt skider på alt. Det er ikke bare sådan, han er ret god. Nej, altså, det er next level. Ja. Altså, bedre end sådan, man nogensinde har set for. For der var der også et andet talent, der også bare poppet frem for sådan et år eller 2 siden. Sådan ret ung, sådan nærmest 13-14 år, tror jeg. Ja. Monizy. Ja, han spiller også jo. Han spiller for G2. De har jo så nemlig Huxi. Altså, det skal være G2, som har Huxi, eller gamle Face, som... Det er faktisk rigtigt. Det er faktisk true, ja. Ja, Copenhagen Flames og så videre. Og så selvfølgelig Kerrigan for Face. Det er nok sådan de bedste muligheder, vi har for at se en dansker i. Ja, fordi Liquid, Kerrigan. De kvalder sig heller ikke. De har jo Kerrigan. Kerrigan nu. Ja, de kvalder ikke. Så. Det er lidt skidt. Men altså Dunk der, det var jo, de vandt en turneringsspirit i, hvad, for 2 måneder siden. Ja. Og det var den højeste turneringsrating nogensinde fra en spiller. Det var så for Dunk der. Og det var hans første turnering. Ja. Professional turnering nogensinde. Møns, vi siger en hacker. Er det det, vi virkelig. Ham der fra Kazakhstan, vi mødte i går, han er ingenting i forhold til Dunk. Okay. Ej, det var sindssygt. Ja, jeg var rasende. Ja. Det var du. Du var ikke turist. Altså, når man spørger, hvor mange gange man kan reporte ham på et game, så må man fandme være rasende. Begge gange sad bare skam til mig. Bare hver gang, der eller sådan, runden sluttede, går lige ind og trykker report. Jamen, det må jo virke jo. Nu må jeg jo blive bandet. Det var tydeligt, han snød jo. Ja, jeg er ikke uenig. Ikke uenig.
Okay. Han skal nok blive fanget. Ja. Nå, jeg glæder mig også til Mania. Ja, det bliver fedt. Ellers, så har jeg faktisk et vigtigt spørgsmål til jer. Ja, til os alle? Til os, ja, alle. Og det er sådan et individuelt svar, jeg skal have fra jer alle sammen her. Oh, nej, det kan jeg ikke. Og hvis I tænker, vi har snakket om random ting før. 15. 15 er et godt bud. Jeg tror, jeg vil sætte den lavere. Så siger 14, det er mit yndlingstal. 114. 115. Det er meget højt sat. Ja. Og du siger 14. Ja. Ja, okay. Spørgsmålet er, okay, og I skal virkelig tænke om her. Nej. Hvor mange uler skulle I se på en dag, før I tænkte, der var noget galt? Jeg har set det spørgsmål før. Ja. Jeg har set det spørgsmål. Men altså, jeg synes, den er god. Ja. Yeah. Problemet er, sådan, jeg tror, jeg max én gang i mit liv har set en ule. Men hvis du bare så en ule, så ville du ikke tænke, der noget galt, vil du? Jo, det er netop det. Jeg vil begynde at være sådan, what the fuck? Altså, hvis allerede sådan, en? Ja. Altså, jeg vil sige, mine er to også, 100%. Det ville være sygt weird, hvis jeg så i fucking Kolding, der var en ule. Sådan, lever du overhovedet her? Altså, jeg siger bare, der hvor jeg kommer fra, Fjeldsted, der er der jo uler. Vi havde der uler, der levede i vores have. Oh. Så mit tal er nok lidt højere. Sådan 5, måske. 5 uler, det er da meget normalt. Okay. Det er 5 meget. Hvem? Jamen. Men okay, har vi sådan et tidsrum? Fordi hvis jeg sådan inden for en time, så lad os sige 2. Det er, to, det er på en dag. Okay, så på en dag. Men det er jo kun ude om natten, ikke? Okay. Altså, okay, hvis jeg går en tur om natten, og jeg spotter 2 uler, så, og de kigger på mig, så er det også sådan lidt. Fordi du synes, det var mærkeligt? Ja, det ved jeg da. Hvorfor? Fordi så, okay, jeg går forbi en ule. Nej, der er en ule. Det svarer på så går du, til, hvis du går ud midt om dagen, og der kommer en hare. Jeg ser heller aldrig nu har. Okay, hvor du har, man? Du får meget indenfor. Du får meget indenfor. Nyt spørgsmål. Okay, hvor mange har så? Er det flere? Eller er det også bare en? Det er åbenbart det samme, jo. Ja. Ja. Mad for helvede. Ja, jamen, jeg ved det ikke. Uler, jeg ved det ikke. Jeg har, jeg siger 2. Okay, der er noget derovre. Det gør den altså. Nå. No. Der er ikke noget galt. Ja, bedst, eller? Jeg siger 2. 2 uler. Ja. Kraus, du også på 2. Ja, på 200%. Jeg er enig med Matt. Som jeg tror, du skal sige, at hvis man ser en ule, så er man sådan, nej, ja, cool, nej. Man ser 2. Shit, det vil overtage verden, boys. Ja. Allerede på 2? Det er der, vi er. Ja. Shit, jeg troede, jeg var helt oppe i 10 eller sådan noget. Nej. Jeg skulle også til at sige, fordi hvis I går ud i en skov midt om natten og har en lommelygte med, så kan I jo decideret... Ja, det gør man jo ikke. Nej, men så kan I jo decideret finde uler, lede efter uler. Det er jo random, når man ser dem. Så jeg kan godt forstå, at det vil være lidt random at se sådan 5, bare lige på en række, ikke? Har I set ham på TikTok, der om natten, der går han decideret ud i en skov, bare for grund. Ja. En dansk TikTok. Jeg ser dem. Men er det mærkeligt, eller hvad? Det er mærkeligt at gå om natten, og så bare gå rundt i en skov. Det er ikke normalt. Er det meget anderledes? Jodgaard, han går der også hver aften, han går bare på vejen. Det er det samme. Han er lige en skov. Jeg føler jeg sådan, går faktisk på stien. Nå, okay. Så jeg gik ned, for eksempel ned ved sådan, stien og sådan noget. I går, så kommer jeg ned, bælragende mørkt, og så ser han sådan et orange lys sådan i det fjerne. Jeg tænker bare, what the fuck? Og jeg skal den vej, jeg tænkte, det har jeg nærmest ikke lyst til. Man kan heller ikke rigtig vende om. Så jeg går bare nedad, og så kan jeg bare se sådan 20, 30, 40 meter frem. Så er der en bænk, og sidder der bare en person og ryger en joint. Fedt. Ja. Jamen, det er deres lid. Klokken 1 om natten. Det er fint. På en bænk nede ved... Så bliver man ikke opdaget, jo. Nej, jeg er helt alene, ud i ingenting. Cool. Jeg var gået sygt langt, og bare tænkte, ja, der er ikke en sjæl her. Sagde du noget? Nej, jeg gik sgu da fucking hurtigt, for jeg skulle da bare ikke den vej. Det er godt, at jeg spurgte, at du kunne få et væs eller sådan noget. Ja, du var fandme heldig, at snakke med jer på det tidspunkt. Det kan også være, at han bare har hallucineret og tænkt, kom der lige en person der. Jeg tror heller ikke, han er inden, at jeg var der. Nej, fair. Han sidder bare i sin egen. Han har sikkert bedt til det her magt om hans lillebror, eller whatever, skal tilbage. Og så kommer du gående. Så kommer jeg gående. Er det dig? Ej, det var virkelig, virkelig nøj. Jamen, jeg går bare ikke om aftenen, eller når det bliver mørkt længere, i forhold til altså, det, der skete sidste sommer for mig. Det blev jeg skamt af. Ja. Var det så sommer? Ja, det var sidste sommer, hvor vi havde fitness channel, hvor der kom en eller anden cykel mod mig. Har du hørt den historie? Nej. Så kort sagt, jeg var ude at løbe om natten, fordi vi var mørkt, og vi var dedikeret med det der. Og sådan en kæmpe mark løber, siger en kort, fordi podcasten har hørt den før. Jeg ser nogen ude på marken, godt stykke ud med en lommelygte. Så tænker jeg ikke så meget over det. Og så kan jeg se lommelygten begynde. Altså, det var som om, det var en film. Par mod mig lige pludselig. Og så sådan, what the fuck? Og så kan jeg se, den kommer bare tættere og tættere på. Så kan jeg se, det er en, der er på cykel, der kommer mod mig. Altså, ude midt i en fucking mark, klokken 12 om natten eller sådan. Og jeg når lige at løbe op sådan rundt om et hjørne, hvor han er sådan 10 meter væk fra mig. Jeg har aldrig løbet så hurtigt. Altså, jeg slog også rekordtid den dag. På så du ved ikke, hvad... Jeg ved ikke, hvad det var. Nå? Jeg slukker også AirPods, fordi jeg skulle høre, om der blev råbt et eller andet til mig. Eller andet. Men det var bare sygt weird, det der med, jeg når lige at kigge derude, og så pegede den mod mig, og så startede du for det der gysermusik. Så jeg gik ind på en playlist, puttede gysermusik på, og jeg var sådan, jeg blev nødt til at løbe mig ind i det. Ja, det var sindssygt. Jeg har oplevet noget lignende en dag efter fodbold. Fordi at, jeg kan jo gå til fodbold. Jeg bruger... Det tager 5 minutter at gå, men jeg går igennem en skole, ikke? Så da jeg er på vej hjem, der er det ret mørkt. Ja. Og der kan jeg også se, at der er aldrig nogen inde på den skole der om aftenen. Så kommer der 2 med lommelygter. Og jeg er altså ikke lige typen, der bare begynder at spæne væk eller sådan noget. Og det er jeg glad for, at jeg ikke gjorde den dag. Fordi de kommer helt op i hovedet på mig. Og så står de bare og lyser mig i hovedet. Jeg står der
hvad foregår der, siger de. Ja, du er blind nok i forhold. Og så er der bare en, der siger, Lasse. Og så er der to politimænd. Kan du huske, da vi var i byen, hvor at, der også var en politimand, kvinde, der kunne genkende mig? Fordi det var en fra Middelfart, jeg kendte. Overhovedet ikke. Så er det den samme politikvinde, der render random rundt inde på Ryslinge skole, og lyser mig i ansigtet, og bare siger, Lasse, og jeg står der fuldstændig blind. Så er jeg sådan, hvad så? Hvad laver du her? Og så var det lige pludselig krydsforhør. Hvad laver du? Ja, og de ledte tydeligvis efter noget, men de ville faktisk ikke fortælle mig, hvad det var. De spurgte, hvad har du lavet? Hvad har du i din taske? Jeg havde bare sådan en støvlepose med, ikke? Og sådan, og jeg spurgte jo ind til, leder jeg efter noget? Jamen, oplever du nogle gange noget mærkeligt her på skolen? Nej, det gør jeg sgu ikke. Lige nu? Det her, det er nok på toppen af listen. Yeah. Så det er ret random, at jeg har mødt... To gange er jeg blevet sådan, har jeg været i kontakt med politiet inden for de sidste 2-3 år. Og det har været hende, jeg kender fra Middelfart. Jeg troede, du var eftersøgt. Så er de sådan, Lasse? Ja, men jeg fandt dig. Jamen, fordi det er jo anden gang, at jeg har fået den reaktion, når der er en politimand, der tropper op og så siger... Eller første gang, der sagde hun, hedder du ikke Lasse? Og så var jeg sådan, jo. Så er du altså bare eftersøgt. Ja. Så ja. Det var spændende. Okay. Det var, jeg tænker, det havde været et rigtig dårligt move, hvis jeg bare var begyndt at løbe væk fra dem. Det kan man sige. Ja, hvis det er politimanden, der har cyklet mod mig, eller et eller andet, sådan, der bare er let efter landet. Han var sådan, fuck. Udmarken. Ja. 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 Men ja, der render åbenbart politifolk rundt i Ryslinge og leder efter et eller andet. Okay. Lad os se, hvor lang tid det hedder politimand. Det kan være, det bliver politiperson. Ja, det er rigtigt. Det er DBU jo ændret. Det er du en del af, Fangtave. Hvad har DBU ændret? DBU? Det hedder ikke målmand længere. Nej, det hedder... Nå, målperson. Målperson, ja. Jeg ved det ikke. Nå, nej, men jeg så på en TikTok, det bare sagde keeper. Men det er det jo hedder deltid, Matt. Ja. Men, og hvad så, når man dækker mand? Dækker man så person? Ja, det gør du. Nå, og sådan, altså, mand, der hedder ikke mand længere. Det hedder persondag. Det er persondag. Præcis. Hvad så folk, der hedder, altså piger, der hedder Amanda? Hvad gør de? Er person da? Jamen, jeg kan godt se det. Nu synes jeg, vi skaber problemer, der ikke er en ting. Nej, de skaber problemer, der ikke er en ting. Ja, det kan vi også blive enige om. Ja. Men det er en debat, jeg nærmest ikke har lyst til at sige. Ja. Nej, men jeg tror også, den er farlig. Jeg tror, det ender dårligt sted. Fordi sådan, hvis vi sammenligner egentlig... Det kan være, det er et godt TikTok-klip. Det er et rigtig godt TikTok-klip. I burde fortsætte den. Ja. Men overvej sådan, de ting, vi egentlig kalder for dame, det er jo faktisk lidt vildt. Altså sådan, hvor... Kassedame. De ting er. Kassedame, rengøringsdame. Ja, præcis. Hvorfor er det nedtryk? Fordi det er fucking shit jobs. Det er jo din personlige hånd. Nej, ja, sorry. Altså i forhold til... Kassedame, rengøringsdame, politimand. Ja, præcis. Ja. Altså, jeg kan godt... Brandmand. Brandmand. Ja, jeg er enig. Der var måske sige forkert, men sådan... Målmand. Måldame. Men, sorry, sikkert målmand er også bare et fucking goofy navn for en position på et fodboldhold. 100%. Målmand. Det er den værste superhelt nogensinde. Jeg er målmand. Men også fordi det hedder forsvarsspiller, midtbanespiller, angrebsspiller. Hvorfor kalder de det ikke bare målspiller? Hvorfor gjorde de ikke det dengang, da de opfandt det? Ja, det er fandme dumt. Men de prøver at tænke ud af boksen. Altså, der er jo også en dansk oversættelse for goalkeeper, som målvogter. Ja, det er rigtigt. Så man kan også bare bruge den. Ja, jeg forstår egentlig ikke, hvorfor vi har målmand. Det lyder bare så gammeldags. Ja. Målvogter. Det gør det virkelig. Jeg tror, der er også problemer. Hvad med K-man? Blev det officielt fjernet? Der var jo nogen, for eksempel, var det ikke Lavkagehuset, tror jeg det var, der var sådan, nu hedder det en K-person. Ja. Det var bare nogen, der tog det valg. Og Lavkagehuset er jo sikkert, uden at jeg skal vide bedre. Nu kommer et TikTok-klip. Lavkagehuset, det er sådan noget fucking overpriced København bullshit. Prøv lige respekt Lavkagehuset en lille smule. Okay, men det er dyrt. Men det smager godt. Men det smager fucking godt. Det smager godt, men det er vanvittigt dyrt. Ja. Men mindre du får en to-good to go derfra. Så er, smart, lidt, så er det ikke dyrt længere. Ja. Hvilket bringes videre til dagens sponsor. Nej, okay. Det er ikke. One day. Ja. Og det er i hvert fald heller ikke Lavkagehuset efter det, du lige siger. Det er, jeg ved jo ikke engang, om det er sådan, men nu fuck it. Det var det vel sådan sidste sommer, der var der netop den der debat med, at de havde noget det. Og som folk vil hoppe med, men jeg føler bare ikke rigtigt, der var mere, der hoppede med. Det ved jeg ikke. Altså, nu var jeg faktisk til fødselsdag her i weekenden hos min kæreste og hendes farmor, og altså... gamle mennesker er racister. Går rigtig meget op i. Det er de også. Men det er nok også det, ja. Det var ikke lige det, jeg ville ind på, okay. Men okay. Ja, det skal jeg ikke kunne sige på deres. Det er dem, der sådan kalder flødeboller for andre ting. Ja, lige præcis. Ja. Men de er virkelig det der sådan, nej, vi kalder det her. For så havde de så bestilt en kagemand, siger jeg bare sådan, det lå på bordet. Og så kom vi sådan, nej, jeg bestilte kagemand. Og så er de med det samme, med det sådan, ja, eller en kageperson, som det jo nu hedder. Ej, man kan blive så sur over sådan noget.
Ved du hvad, Gyrille, det er fint. Altså, rolig nu. Det, verden går ikke under, men jeg kan godt forstå, at du er irriteret. Men det har du også bare sagt de sidste 10 fødselsdage, der var. We get it. Men det kan ikke lade være. Fordi det er jo egentlig også mærkeligt, at man, der er måske, altså sådan, at det får så meget debat, fordi det kunne jo også være så ligegyldigt, ja, på en eller anden måde. Om det hedder en kagemand eller kageperson. Lige præcis. Så det er sådan, det er sjovt. Vi, altså jeg tror også, vi snakker om, da det skete sådan, ja, fuck, hvor det latterligt og alt det fister, men i sidste ende, så... Men det er jo, fordi der er nogen, der føler sig truffet over det, og så er der, skal der gøres noget men ved det. Men det er fandme det værste. Det er folk, der bliver, føler sig truffet over alt efterhånden. Ja, dem gad jeg altså heller ikke at sådan hænge ud med. Nej, men det på en eller anden måde, så gad jeg godt. Nå. Bare lige for at se, hvordan deres liv var. Du vil jo ikke kunne gøre noget rigtigt, tror jeg. Nej, altså. alt er bare nederen. Der er bare dårlig energi hele tiden. Altså, jeg tror selv, du bliver deprimeret. Jeg tror, at give dem en golden retriever, og den er bare deprimeret, når dagen den er slut. Altså. Ja. Der er specielle mennesker i den her verden. Ja. Det var sgu nemmere tilbage i tiden. Ja. Det skulle også være for kedeligt, hvis vi alle sammen var ens. Det er rigtigt. Der skal være de specielle mennesker. Men det er lidt, altså, men de skal bare holde sig væk. Jamen, især over i Amerika, der er det sådan noget slemt. That's racist. Ja, men altså, jeg har givet op på ham derovre. Ej, det var, hallo? Hvem skal holde sig væk, Jiggy? Folk, der er irriterende. Nå, okay. Folk, der føler sig truffet over... Alt, altså bevares. Jeg hader folk, der går langsomt. Ja, okay. Det er ret irriterende, ja. De skal forsvinde. Ja. Det er en ting. Men når du er en gammel dame, så er det selvfølgelig fair nok. Hvis man er handicappet eller sådan noget. Ja, altså, sådan op for debat. Okay. Men syge ting. Nej, det er det jo ikke. Dårligt. Altså, hvis du render rundt, og du er altid sådan, jeg skal debattere, at der er 56 køn eller sådan noget, så er du jo spild af luft. Ja. Mm-hmm. Det er jo ikke engang kontroversielt at sige. Men jeg føler, har vi haft sådan nogle deciderede mennesker sådan i Danmark? Jeg føler, det er meget en amerikansk ting. Yeah. Jeg føler, det er meget de der amerikanere, der sidder derovre og sådan skal... Vi har folk... Altså, jeg synes, vi har mange protester i Danmark, hvor du protesterer mod ting, der er lidt ligegyldige. Jeg synes, vi har meget omkring ligestilling. Det er fair nok. Der tør jeg ikke. Der sætter mig ikke imod. Der er han også på mig. Jeg har meget omkring ligestilling. Jeg tænker også bare, stakkels Bækker, der bare har joined i dag, tænker stille og roligt hyggelig podcast. Det var ren politik. De betaler bare de dybeste takes. Ej, vi skal faktisk ikke med. Hvad havde du at sige om ligestilling, siger du? Nå, men jeg siger bare, der er meget omkring ligestilling, som også er rigtig dumt. Noget af det. Altså ligestilling er dumt, alt det du siger? Nej, jeg siger, noget af det, der bliver diskuteret og debatteret om, det kan godt være lidt dumt. Okay. Men ja, selvfølgelig, jeg håber, mænd og kvinder og trans for den sags skyld stadig er. Synes du, at de danske kvindelige fodboldspillere skal have lige så mange penge som mændene? Nej, fordi de er så meget fucking dårligere, så det skal de ikke. Okay, jamen det var bare mit spørgsmål. Hvad synes du? Oh, nej. Om det med fodboldspillere? Ja. Jeg siger også nej, men det er mere fordi, at der er langt flere, der ser mandefodbold, så derfor er der flere penge i det, derfor flere penge i omløb, så det giver mening. Men det er også den logik, jeg har, at hvis der er... du sagde bare, at de var dårlige. Nå, ja, okay, men de er jo også dårligere. Ja, ja. Godt nok. Nå, okay, så blev du også kontroversiel. Jamen for helvede, har du set målmændene? Nej, nu står der, målmændene. Altså. Målvogterne. Nej, men det er jo det der med, der er jo flere seere, og der er flere tilskuere, og der er flere reklamepenge, og niveauet er jo faktuelt set bare højere. Ja. Så det burde jo også være logisk nok, at der er flere penge i det. Mm. Selvfølgelig så skal de ikke have, altså sådan, fint nok, så jeg spiller også ned i C4, altså, så skal jeg sgu også have nogle penge. Ja. Okay. Det er tæt på. Det skal jo i orden, Matt. Det er bare minus 600 kroner, vi giver. Må du snakke med Brian om? Sådan er det. Er det ikke minus 1200 egentlig? Er det 1200? Er det ikke hver halve år? Åh, shit, man. Så er det lige bødekasse oveni. Ja. Uff. Det er altså noget af en bødekasse. Jeg havde en dyr dag den anden dag. Hvorfor? Hvad skete der? Hvad skete det hele? Altså, ja, det glemte ting, og du kom for sent, og fik rygkort hele målbiten. Nej, men når man hiver folk med ind, og de får debut, så får jeg åbenbart alle deres bøder, fordi de ikke er meldt ind. Hva? Ja. Er det rigtigt? Mm. Og var det Tobias? Ja. Eller hvad? Så fik du debutbøde, fordi han var med, og sådan noget. Ja, og ja, han scorede jo også, så nå? Fik også hans debutmål. Mm. Det er jeg var i hvert fald topbøde den dag. Men det var jo egentlig ellers den, der faktisk havde fået ham med til kampen. Og det var faktisk Brian, der spurgte, om han skulle med til kampen. Men jeg var en good guy, så vi deler den. Fordi Brian skrev til mig, kan Tobi spille i morgen? Der ville jeg skulle lige, der ville jeg føre den igennem, hvis det var dig. Hvis jeg var dig. Jamen, jeg kunne godt have givet den Brian fuld ud til Brian. Mm. Men problemet er, at Brian han får alle bøder, fordi det er teknisk set ham, der altid får folk med. Ja. Så det er altid ham, der udtager folk. Ja, nemlig. Ja. Så derfor så er jeg sådan, jeg deler den i to. Ja, fair game. Ja. Ja. Det er hvad? Ja, det giver god mening. Mm. Det giver god mening. Ja. Det giver rigtig god mening. Nu skal jeg nok komme ind på den virkelige kamp til folk, der sidder og venter. Vi skal jo ikke møde Ryslinge den her sæson alligevel. Mm, nej. Men det skulle vi så ikke alligevel, uanset hvad, tror jeg. Det sådan, fordi det ligner, at de er kommet i en pulje, som vi ikke kunne have kommet i. Nå. Sådan umiddelbart. Så jeg tror, vi var endt i
hver sin oprykningspulje alligevel. Er det på grund af noget distance? Eller? Ja, ja, det er fordi, vi er kommet i Svendborg-puljen, hvor I er kommet med rigtig mange Odense-hold. Det giver vel også mening. Ja. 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 Nå, før? Ja, I er vel lidt nærmest de hold, hvor jeg føler, man skal længst væk på udvægen af dem, vi har. Ja. Ja, det er det. Men altså bevares, I har en pølsevogn, så stadig worth. Yes, altid. Ja. Yep. Men, tjener. Desværre, det er rivalopgør, det må komme senere. Ja. I hvert fald os to. Fordi du skal jo kommentere kampen, kan man sige. Nej, Charity Madison. Ja, ja, ja. Den er endelig annonceret. Ja. True, ja. True. Det er også på tid. Ja, de har released hele spillerlisten. Ja. Du er der, Sørme. Og der er mange i år. Der er rigtig mange. Der er rigtig mange. Der mangler faktisk nærmest ikke nogen. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at spille. Åh, så langt havde jeg ikke tænkt. Fuck. Altså, er der flere spillere? Ja, der er langt flere spillere end sidste år. Ja. Oh, shit. Ja, for jeg sad også og tænkte sådan. Det gør du også bare struggle for cross, ja. Ja, det tænker jeg. Åh, oh, ja. Yeah. Fuck, endnu mere. Åh, nu kommer ham der. Hvem i alverden er det? Der er sådan nogen, vi har brugt sådan en teams research på, som bare får 2 minutter. Ja, fuldstændig. Jeg er så klar på det. Jeg glæder mig til, at I bytter rundt på Oscar Elias i 90 minutter. Altså, to this day har jeg aldrig nogen. Altså, der er ikke et sekund i mit liv, hvor jeg har vidst, hvem der var. Der er vist en af dem, der har et modermærke. Jeg tror, det er Elias. Hvem er de to? Det kan vi jo ikke. Så spørger vi simpelthen kigger det her. Hold nu op. Hvem er det? De to trierbrødre der, ligner de ikke også hinanden sådan psyko meget? Jo, nu, jeg har jo optaget en video med dem inden for den sidste måned, hvor jeg sådan var tæt på dem og kunne se, okay, der er forskel. Okay. Men lige hvem der er hvem og sådan, og det tager mig lidt tid. Men det er jo også en oplagt joke, så man kan fyre. Ja. Altså med at man ikke kan kende forskel. Det er rigtigt. Det. Sådan, hvis Elias scorer, det er Elias eller Oscar, ind og. Der er du heldig, at de stinkte ringe til fodbold. Så ja. Det burde ikke komme til at ske. Var det ikke noget med en af dem, havde spillet fodbold før? Fordi der, okay. Nej, der var bare en af dem, der. Ja, det var så også det, jeg kan ikke forskel. Men der var en af dem, der sagde det der bilklip, de sidder, hvor de siger, nå, vi skal spille med til Chelsea-kamp. Det bliver sjovt at se Elias spille fodbold igen. Nå. Som om, at han havde spillet det sådan okay. Før han. Men jeg ved det ikke. Spændende. Jeg har ingen idé heller. Men har du hele listen, Kraus, egentlig? Det var det, jeg prøvede at sidde og finde, men. Ellers så kan du bare spille på YouTube-videoen. Ja, videoen, og så kigge hele listen der. Ja, true. Men folk ved vel ikke, hvem der er på hvilket hold endnu? Nej. Der er altså lige spoilet lige på hver vores hold. Men, Det er jo sindssygt. Ja. Du har også fortalt mig lidt, hvem der er på mit hold i hvert fald. Jeg ved ikke engang, hvornår du har fået det at vide, fordi jeg har ikke fået det at vide. Jamen, vi var til mediedag jo. Nå, det er rigtigt. Og der kunne vi se spillerlisten for hvert hold. Ja. Okay. By the way, der var et navn, der stod med gult. Er han annonceret? Det er et godt spørgsmål. Jeg er inde på videoen. Et navn, der stod med gult. Hallo, det vil jeg vide. Der var kun et navn, der stod med gult. Der var et navn, der stod med gult, og det var en, der manglede at svare. Mm. Alle andre, de havde svaret. Okay. Men ham her, han er different. Han skulle sikre sig, at han havde det rigtige nummer. Og så han var sådan lidt, jeg kan godt spille, men jeg skal have nummer 7. Og så gav de ham nummer 7. Hvem? Og så efterfølgende, så var han stadig sådan, ej, jeg er lidt i tvivl, om jeg kan. Ja. Hvad? Den største, der findes. Den største. Det er den største. Han var også engang den største, fysisk. Det er Mark. Mark er så det. Ja. Oh my god. Nå, han var måske, i simpelthen. Ja. Han var den eneste. Nå? Jeg tror det godt, jeg kan ikke se ham på listen. Det er så bare. Men de har da lavet trøjen til ham. Men mindre jeg er fucking blind, så jeg kan ikke se ham. Nej, jeg kan heller ikke se ham. Manden, der kan se dårligere, spørger, om han kan se. Ja, men jeg skal ikke kaste på Subsik spil. Ja, det synes jeg også er lidt kriminelt, når han ikke spillede sidste år. Han spillede jo basic ikke sidste år. Han op sidste år. 2 minutter spillede han. Så ville han ud igen. Okay, men hvis vi går listen igennem, så har vi Glorious Ease, og det var så egentlig Prost vinder. Det var ham, der brændte på tom mål. Det var ham, der faldt, var det ikke? Jo. Så han skabte godt klip, så det var. Jeg vil også sige, det er godt, han kommer tilbage, så han kan få noget revanche. Ja. Så har vi Pimp. Yes. Pimp det er sygt nok. Ja, Pimp skal være med. Må du afsløre, navn. Ja, må du afsløre, hvem der skal spille på. Det ved jeg ikke, om jeg må. Det føler jeg lidt, jeg godt med. Jeg synes, at det er sjovt at vide, hvem jeg skal være på holdet. Ja, det kan jeg da godt. Det ved jeg sgu ikke. Okay, skal jeg bare gøre det, eller hvad? Ja, gør det. Okay. Glorious er på Prots hold. Ja, det er bare lidt ud for udkommelse. Ja. Pimp er Kilo. På. Jo, okay. Pimp er på mit hold. Pimp er på dit hold. To tidligere Liquid-spillere sammen. Kom nu. Pimp er jo en, der bare skal være på højre dør. Så skal han jo bare frem. Ja, jeg tror heller ikke. Cykle. Han er jo en meget sporty mand nu med det cykel der og sådan noget, men jeg tror ikke han er god til fodbold. Han har spillet rigtig højt. Han spiller stadig fodbold, så vi snakker sig. Jeg mener det højere. Har han spillet højt, siger du? Jeg er ret sikker på enten spiller højt eller har spillet højt. Det giver bare ikke nogen mening i forhold til det der med hans vægttab rejse, at han skulle have spillet højt førhen i hvert fald. Jeg har bare hørt selvfølgelig min kilo. Jeg kan ikke afsløre. Nej. Jeg mindes han har sagt på stream eller på en video, at han spiller sådan noget serie 2, serie 1. Sådan noget lignende. Ja, jeg havde også hørt sagde det. Og han er fra Jylland, så det er rimelig højt. Ja. Mm. Så har vi Sule. Tror han er træner for jer igen. Min er, ja. Så har vi Søndergaard. Han er for jer. Kenan Legend. Han er for os. Nikolaj Hvidmand. Aner ikke, hvem der er. Er det ikke ham, der han fra Paradise. Ja. Oh. Han er faktisk ret griner TikTok. Nej, det ved jeg ikke, hvem er. Ja. Men til Short. Tror det er så. Jeg gætter på, at de to er på hold sammen.
Så jeg tror også, Nikolaj skulle være på vores hold. ja, det gør jeg. Rigtig mening. Oscar Rose. Det er for mærkeligt. Så er det på dit hold. Altså, har vi nogle spillere? Kasper Drømme. Jeg sidder også og tænker, mine spiltidsminutter, de falder og falder. Ja, præcis. Jeg kan ikke huske Kasper Drømme, hvad hold han er på. Kasper Drømme, var det ikke, om han skulle være coach? Jo, han er coach, ja. Men hvad med Schul? Så tror jeg, Schul skal spille. Det mener jeg sgu, at han sagde til os eller med, at Schul faktisk gerne ville spille eller sådan noget. Nå, jamen så spiller Schul, jeg ved ikke på hvilket hold. Kasper Drømme, jeg kan heller ikke huske holdet. Kasper Sybsyk, jeg kan heller ikke huske holdet. Jeg kan ikke huske, hvordan det var, men ja, nødvendig. IQ Miller, kan heller ikke huske holdet. Men godt han er jo han er der på Prodigy-holdet, er han ikke? Det ved jeg ikke. Det vil jeg gætte på. Det kan godt være. Men IQ er fedt. Ja, det er godt, og det er godt navn. Johnny Gade. Heldigvis på dit hold. Yes! Ham skal jeg sabe mig ikke være på hold med. Melvin Kakusa. Ja, det er crazy. Det er svært også på dit hold. Det er svært. Ham gad jeg godt have. Morten Mønster. Og Max Mønster er vel på samme hold. Men hvem fanden er de, på? Jeg ser dem være på Red Bull holdet. Det tror jeg også, de er. Jeg tror bare ikke, vi har nogen spillere. Nej, det er slut for mig. Så har vi Sepp og Aga og Prodigy og Lum og Husum. Alle sammen på mit hold. Eller på Prods hold, er det jo sådan mere. Mm. Og Prod, han er træner igen. Og Aga skal stå. Jeg ved faktisk ikke, hvor Sepp han spillede sidste år. Og så, ja, Husum, han skal lave basser. Jeg tænker nærmest, ham og Lum kommer til at spille angriber. Ja. Dingo, mit hold. Det tror jeg også, Christian er. Stupidok også. Og det er jeg selv. Mika, dit hold. Han var på jeres hold sidste år. Var han det? Var han? Nå, så tror jeg, at måske han sted på vores. Okay. Mika var på jeres hold. Ja, det er rigtigt, det var han. Der er sådan en fin billede af os tre på Instagram. Der står I hvert fald i de samme trøjer. Ja, jeg lavede så sidste om, så jeg burde kunne huske det. Det er rigtigt. Nå, ja. Og så har vi begge trierne. Jeg tror også, de på vores hold. Det var de også. Jeg aner ikke med David Jere. Jeg tror også, han er på vores hold. Han var på vores sidste år. Så har han nok været. Jack Style, det er jeres. Spørg Kasper. Og du ikke en hel linje over? Jo, ja. Og det gør også. Og Tobias Møller. Det er faktisk bare gutten, der kommer der. Tobias Møller, han er på vores hold. Nå. Jeg ved ikke med Jeppe Ølgaard. Det kan jeg faktisk ikke huske. Men jeg ved også, at Elias, de er på jeres hold. Mm. Så ja, måske Jeppe han er med os, I guess. From og Joe, det var også jeres hold. David Jere, det ved jeg ikke. Jax, burde være jeres. Spørg Kasper. Godt hedder han også. Meget vigtigt. Altså, han skal have en blæ på, og så skal der nok se content. Han var der også sidste år, min far fik et billede med ham. Hyggeligt. Han elsker at spørge Kasper. Ja, ja okay. Det forstår jeg også godt. Han er en populær mand. Ja, det er han. Han spillede ikke sidste år, men jeg håber, han får spillet. Han rendte rundt i sådan en bordeaux-rød Brøndby-trøje, gjorde han ikke? Jo, det var ret random. Ja, det er rigtigt. Virkelig fed trøje, men sådan, altså, skulle spørge Kasper, er han ikke fra Odense? Jo. Hvorfor skulle han så være Brøndby-fan? Ikke fordi, der er noget galt det, hvis jeg er derude. Men. Og der er der meget galt med. Jeg er ikke, hvor spørger Kasper han. Jeg håber, det er på vores hold. Og der svarer, altså det, hvis Christian er på vores hold, så synes jeg godt, man kunne lokke de to sammen. Ja. Moller. Vores hold. Men han spillede næsten heller ikke sidste år. Nå, okay. Så altså, Jasper, det var i hvert fald på jeres hold. Ja. Og Guldborg. Også på jeres hold. Ja, det var de tre, og så Kasper og Sopsyk, de spilte vist år, altså sådan 5 minutter hver, tror jeg. Så har jeg ondt af Jasper, fordi jeg har åbenbart ødelagt hans liv fuldstændig. Hvorfor? Den der Nel, jeg lavede på ham. Han mødte mig også året efter, sådan, det skulle du ikke gøre igen. Så det var 8 måneder efter. Det kan godt være, at nogen af dem spillede lidt mere, men der var i hvert fald nogen, jeg blev skadet, så jeg sad ude på bænken, og der var nogen af dem, der ikke havde, jeg troede ikke, de ville komme med igen, fordi de havde ikke lyst til at spille. Nå, okay. Men, det kan være, at de stadig synes, det var fedt at være der jo. Ja, I guess, ja. Så har vi Bobby. Jeg ved ikke, hvem der, men han lavede et mål sidste år, tror jeg. Ja, men han er, altså, der jeg kendte ham fra sidste år, det var korpset. Ja, korpset. Det har jeg også set. Ja. Er det en serie? Det er det der militærtræning-agtige noget. Ja, de skal sådan igennem et eller andet sådan hårdt. Nå, i hvert fald hurtigt var han ikke. Men han har også været, han er også danser. Ja, faktisk. Han taggede mig på Instagram, så gik jeg lige ind og kiggede, han er danser. Jeg mener, at der var nogen, der sagde, at han havde været tidligere professionel fodboldspiller. Nå. Den kan jeg godt afkræfte, tror jeg, okay. Efter har set ham. Ja. Han var hurtig, mener jeg. Han var hurtig. Det var han, ja. Ja, ellers, ja, han var på jeres hold. Sigge, han er på mit hold, og det ved jeg, fordi at de har heldigvis været så geniale i år at lave specielt designet trøjer. Mm. Så Prodigy's hold har Prodigy trøjer. Og mig og Sigge må nærmest kun spille kampen, hvis vi var på Prodigy's hold, fordi der er ikke Red Bull sponsor på. Mm. Så har vi Enes Unsul. Er han også monster? Nej, han er bare noget DR. Oh. Som er anti-Red Bull, åbenbart. Åh, oh, ja, okay. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Men Enes Unsun, aner ikke, hvem der. Det siger ikke mig noget. Nej. Så har vi Lukas Christiansen. Det er også, det er for mærkeligt. Ja. Og hvis det er Holland. Det var ham, der skulle være rigtig god. Ja, ja. Det er vist den bedste spiller, der er alle sammen. Udover mig. Selvfølgelig. Yes. Selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvem der skulle være bedre. Altså, Dingo var jo fint sidste år, men... Ja, Dingo, han skulle vist være next level god. Dingo, han var bare rigtig god til sådan en charity kamp. Ja, nemlig. Fordi han er sådan en trickster. Ja. Og så har vi
Kian, det var jeres hold. Ham spiller jeg på midtbanen med jer. Det er rigtigt. Ja, okay. Så har vi Lars Mikkelund, det er dig. Og nu siger Matt, at han ikke ved, hvem jeg er, Kian. Nej, det var Kolbe, der sagde det. Ja, Kian der har med guitar, ikke? Ja. Ja. Og vi har hygget os, holdt i hånden inde på midtbanen, og så ved han ikke, hvem jeg er nu. Ja. Ifølge Kolbe. Det er vanvittigt. What? Det er sygt. Ja, jeg tror heller ikke på ham, men man skal ikke tro på Kolbe. Så har vi Lars Mikkelund, det er dig. Peter Tarkowski, desværre også på jeres hold. Så I har fart i hvert fald. Får du bakken igen i år, eller hvad, over for Peter? Nej, det håber jeg ikke. Jeg vil bare gerne have midtbanen. Ja, så kan vi hygge central derinde. Midt, bare, så kan man både, du kan spille det hele jo, ja. Hvis det er sådan en charity match. Og den sidste, han er på jeres hold. Og det er Chopstick. Og rygterne går lidt på, om de rygter, så er den confirmed. Han er målmand. Hey, ikke sige det der. Målperson. Han er målperson. Målvogter. Målvogter. Han skal ind mellem The Sticks, den gode Chopstick. Og jeg vil sige, vi har Aga potentielt med andre match sidste år. Ja. I har Chopstick. Jeg håber, det er bedre end Hauge. Ja. Men Hauge, han er så simpelthen blevet sat helt af. Ja, det gør de sgu igen. Men altså, laver han overhovedet content længere? Ja. Gør han det? Ja, han laver guitar, ikke? Jo. Oh, okay. Ja, det er rigtigt. Seriøst. Men det er det samme med, hvad han hedder, Rex? Er det vel det? Rex. Nej, men han var også, han kom også ind og lavede hat-trick og sagde. Og Benjamin er der heller ikke. Ja, desværre. Benjamin er ikke, siger der. Men jeg synes også, det var sådan, fordi Benjamin var næsten for god til at spille. Ja. Fordi det var sådan, hvis han ville have, at vi ikke skulle score, ja. Så gjorde han det. Så og så hvis han tænkte, at de må godt få en chance, så var der lige den anden ægge, man lige skulle forbi bagefter. Ja. Jeg vil så også se en anden centerback, der ikke er der. Mads? En af jeres. Madsen Dating. Han er der ikke. Nej, jeg nævnte ham ikke i hvert fald. Nej. Så det kan være, der kommer flere mål, hvis de bare dropper alle forsvarsspillerne. Åbenbart, ja. Altså, så der er nogen, der er blevet suset fra. Jeg synes jo, det ser skidt ud med spilletid for mig. Sådan. Det tror jeg. Du nævner virkelig mange spillere. Altså, der er jo sådan 25 spillere på vores hold nærmest. Men du er så en af de få, der faktisk har en fodboldform, så der er jo mange, der nok går ud efter 5 minutter, 10 minutter. Det kommer jeg i hvert fald til at have på det tidspunkt, fordi lige nu ikke. Nej, det er jeg kraftigt med, ikke? Vi lige skal komme til. Vi begyndte jo at træne sidste uge. Det var vores første træning. Okay. Ja. Ikke godt. Ja, du står der til mig. Det gør jeg. I gør ikke lavet en bip-test eller noget? Jo, det tror jeg faktisk måske, vi skal på torsdag. Skal I det? Mm? Jeg har prøvet det en gang, at lave bip-test. Var det sådan noget U14, U15? Det er det værste i mit liv. Det er for en klasse. Det er det værste i mit liv. Men det er fordi, jeg har en god, sådan god grundform. Så det vil sige, at jeg klarer det som oftest godt i de der bip-test, hvis de andre også er i dårlig form. Mm. Får jeg lidt selvtillid der. Vores træner holdt det hemmeligt for os, der er tilbage. Så er sådan, nej, men det er bare helt normalt. Vi skal lige finde ud af det. Og så kommer vi med, og vi bare, i dag der skal vi lave pip-test. What the fuck? Okay. Men prøv at høre, det bliver mega fedt. Jeg har hørt, at der kommer flere tilskuere. Kan det passe, at de snakker om at sætte en ekstra tribune op? Det tror jeg, de har. Jeg tror, de har åbnet op, ja. Ja. Det er om bag målet, ikke? Men jeg kunne se på linket til at købe billetter, så synes jeg ikke, man kunne købe bag målene. Så jeg tror først, det bliver åbnet op, hvis det bliver udsolgt. Ja. Det må på det være. På siden, hvilket også vil give fin mening. Så er jeg lidt spændt på VIP-sektionen i år. Fordi at altså jeg synes, det var vanvittigt fedt sidste år, at det kun var os og vores gæster, personlige gæster. Nu kan man jo købe billetter til VIP. Ja, du kan købe VIP-billetter. Så det bliver, jeg ved ikke, hvordan det kommer til at fungere. Kunne du ikke købe VIP sidste år? Nej, du kunne ikke købe VIP sidste år. Det var kun dem, vi havde inviteret med. Ja. Men er det ikke bare, at man får VIP, du ved, du får nogle fordele? Det er ikke sådan, du kan gå op i. Jo, fordi VIP'en er bare derinde for, hvor vi spiste og sådan okay. Ja. Så. Hvad kostede den? 400. Min far, han var så iskold, fordi at, altså min lillebror, I mødte ham. Jeg ved, jeg tror, var det kun dig, der nåede at møde ham? Du har ikke nogen lillebror. Jo, hvad mener du? Nej, det er løgn. Nå, men han synes jo, det var fedt, og han elsker Husum, han elsker alle de der YouTubere. Han er ked af, at Nicky Topgaard ikke kommer. Det er altså en tyndings-YouTuber. Åh, ja, han er der ikke. Ja, det kan jeg godt så. Men min far, han var så iskold og sige, vi vil kun komme, hvis vi er VIP, og vi gider ikke betale 400 kroner for det. Så hvis du ikke kan få os ind, så kommer vi ikke. Jeg kan lide det. Jeg kan lide det. Med i orden. Hvis jeg har set min far, så kan jeg godt forestille, at han er sådan. Jeg vidste ikke, du havde en far. Det er jo ikke alle, der har det. Der var jeg. Du har også andemor. Ja. Ikke andre. Og det er det. Det er rigtigt. Du ved godt, jeg har 4 søstre. Jeg ved, du har en storesøster. Ja. Det skal vi ikke snakke mere om. Nej, jeg kan ikke. Det var også den første tanke, jeg havde. Ja. Hvorfor? Så det går vi videre med. Jamen, altså. Nej. Det var en del af det jo. Nej. Det værste er, der er en, der har det på video. Jeg gad super godt at se videoen. Der er ikke nogen video. Jeg sværger, der var en, der tog en video. Er det Klaas eller et eller andet? Jeg tror også, det er Klaas. Ja, jeg tror, Klaas tog en video. Jeg snakker ikke med Klaas mere, forresten. Nå, her er fair. Ellers, apropos Klaas og KLB, de vil i hvert fald gerne til charity match. Nå? Ja. Ja. KLB sagde i går, du har inviteret ham med som VIP. Ja. Mm. Jeg tænkte, hvis jeg kan få lov at få to med, eller du kunne få, jeg ved ikke hvordan, jeg skal ikke bestemme, hvem folk har med osv. Men jeg gad godt at have KLB og Klaas med. Jeg vil også sige Opinji, men jeg ved, han ikke gider. Altså, jeg forventer, at vi får lov til at tage mere end en med.
Det håber jeg også. Det gjorde vi jo sidste år. Ja, der fik jeg tror, de sagde, at man godt må få to med, men så fik jeg lov til at tage en ekstra med, fordi at det var... Nå, jeg tror, jeg forstod det som, at du må tage en med, og så familie, der tager du bare det med. Nå, okay. Ja. Nå, okay. Ja. Men ja, du kan jo selvfølgelig tage hele Fyn med. Det var din familie. Ja, ja, præcis. Nå, men det sagde jeg da også allerede, da vi var ude til Media Day, hvor jeg så er vi sådan, skal du have nogen med på VIP-listen? Ja, nu skal du bare høre. bare hele stamtræet frem. Ja. Men det er jo kun til sådan alle de andre ting, sådan afterparty og sådan noget, der må man kun have en. Nå, det er sådan der. Og ved I, hvad jeg glæder mig endnu mere til? Det er, at jeg ikke skal til fucking bryllup. Ja, du skal til ja, det var sygt. Jeg kan fucking bare hænge ud med alle jer bagefter og bare hygge mig. Og så skal vi op og løbe bagefter. Skal vi op, hvad skal vi? Hvad? Skal nå, vi? Det der Wings for Life. Ja, sgu da. Gør du, kommer du til at gøre det? Ja. Jeg har faktisk også overvejet det. Selvfølgelig. Ja, det hvad, hvad, der, men, hvad? Ja, det der, er det søndag eller lørdag? Det er søndag. Ja, kampen er lørdag. Dagen efter, ja. Der er der et velgørenhedsløb, Wings for Life, hvor at, det, så vidt jeg har forstået, så har du sådan en app, hvor at du, der er en bil, en virtuel bil, der kører efter dig. Og når den indhenter dig, så er du færdig. Så det vil sige, at du kan selv vælge, om du vil gå 3-4 kilometer, eller om du vil løbe 10 eller sådan noget. Og så for hver kilometer, der bliver løbet den dag, så går der nogle penge til Wings for Life. Ja, yes. Vildt nok. Vildt nok. Held og lykke med det. Jeg løber 20. Sygt random også på den her dag, der, så kommer du hen til mig sådan, at du kan ind i lund din sko. Jamen, det er fordi min jakkesæt sko, det er altså ikke de pæneste. Det må jeg bare sige. Jeg har det fra mit gala, hvor at lige nu, der bruger jeg sort jakkesæt, og til mit gala, der havde jeg sådan et navy blåt. Og der passer skoene godt til. Men ja. Den farve sko, de går altså ikke til sådan en sort jakkesæt. Det må jeg bare sige. Nej, men det gjorde vi ikke. Det endte vi ikke med at gøre, vel? Nej, fordi jeg tror ikke, du kunne passe det. Nej, sikkert. Dårlig. Så du har after party i år? Ja, godt. 100%. Men undskyld mig, er det på deres egen klub? Har de en klub selv? Jeg tror bare, jeg lejede en hel klub. Ja. Fordi de skrev Club Prod. Gjorde de det? Ja, ja, det mener det står, jeg. I, det står i mailen, ja, at det er på Club Prod. Det er simpel stilet. Jeg tror, det er, fordi de bare har lejet en klub. Fordi sidste år var det jo på en klub. Åben klub. Jeg tror, det bliver meget bedre i år. Det tror jeg virkelig også. Ja, og vi skal ikke hele vejen til fucking Aarhus. Præcis, og... det er bare i... Altså, ja, vi bliver der bare. Stedet, hvor vi har festet så mange gange jo. Ja, hvad? Vi har da festet mange gange i Fredericia. Ja. Har vi det? Simi mange gange. Ikke over 5. Nej, måske ikke i byen. Men nej, vi har da drukket over 5 gange. Ja, har vi. Ja, har vi. Ja, ja. Jeg var også med. Og stop. Du var ikke vej, det, vej, du var 14 eller sådan noget, og du lå og brækkede dig ude ved hegnet. Nej, den der gang, jeg brækkede mig i hjemme hos dig. Ja. Det var så klamt. Hvor I skulle i byen, og jeg var selvfølgelig ikke gammel nok, og så... Shit, man. Jeg har aldrig haft det så dårligt. Der røg en hel top, eller hvad det hedder? Luftmadrasser der. Kommer bare. Fy for satan. Jeg kan huske, jeg kom du var ikke i nærheden af at være gammel nok, var du? Ja, jeg har været der 15. 16? Det er sindssygt. Okay. Nej, fordi jeg var flyttet til Fredericia. Det gik jo trods alt et par år. Hvornår flyttede du til Fredericia? Hvad er det i? Det gjorde jeg i 19. Ja. Det skulle også passe meget fint. Jeg var 16 eller 17 måske. Men jeg drak jo ikke. Jeg drak først, da jeg sådan kom i gymnasiet. Ja. Du drak så den dag, kan jeg også. Det gjorde jeg, og Lane havde det rigtig sjovt med at blive ved med at sige, vi skal da have endnu mere. Det var de der tyske. Ja, og jeg blev så irriteret på Lane, fordi vi vidste jo godt, det ville gå galt med dig. Og også med ham, Lane, for den sags skyld. Og han blev bare ved. Og det var... Og jeg løb over, var det ikke Isa, hun følte mig over til... Jo, fordi du skulle ikke være hjemme ved dem. De skulle over kaste op over hos mig. Ja, ja, for satan. Det var meget vigtigere. Og jeg husker, hun når lige at ligge mig der i luftmadrassen, og selvfølgelig kysse misse farvel og alt det der fis der. Og jeg ligger bare der, og jeg er alene i lejligheden. Og jeg ligger sådan... Kan vi snakke om, hvor går grænsen? Hørte I, hvad han lige sagde? Jeg tror bare, jeg har bare vundet, at man skal finde sig lidt af hvert, hvad man siger. Det er bare, hvad det er. Ja. En del af det. Jeg fik også en nathistorie. Det var rigtig vildt. Jeg mere kunne acceptere en kyssemyt. Jeg synes bare, det var vildt, at jeg faldt i søvn, mens jeg havde halv bræk ud over min mund, og det lå over hele. Ved du godt, det kan være pis farligt? Ja, det ved jeg godt. Okay. Men bro, jeg har aldrig drukket før, jo der. Det var fuldstændig vanvittigt. Tydeligvis heller aldrig. Meget udsvarligt, I så lyder det til. Ja. Han lige opvælder sig selv. Scene ud af Breaking Bad. Ah, det er sgu ikke mit ansvar. Er der nogen, der bliver ked af det, hvis Matt han selv tager smule? Og så var hun tilbage og fest over, og så også 2 minutter senere. Ja. Jamen, jeg tror faktisk, jeg kan huske, at jeg brækkede mig, og så altså, jeg nåede at rykke mig, men jeg lå stadig i det. Så ved jeg, jeg skulle lige sådan, der er faktisk ret varmt herovre, jeg lægger mig faktisk derpå. Ej, fej, for sig. Ej, hvor klam. Det var virkelig ulækkert. Jeg kan huske, at I kom hjem. Jeg kan huske, jeg var sådan lidt halvvæk i det. Men jeg kan huske, at I kom hjem dig, Lane, og så var Lane flæk og grin, og du var også bare sådan, det fucking løgn. Ja, jeg kiggede bare, det der, det skal jeg rydde op. Og det skulle jeg, dagen efter. Det var det fint. Sådan. Det var good times. Ja, det var det. Simple tider, Fredericia. Fredericia var gode tider. Prøv at tænke, hvor mange penge jeg havde dengang. Det savner jeg. Var det, fordi der bare ikke var noget husleje? Ja. Fordi det boede så billigt, ja. Ja.
Det var dengang, man fik penge på for at lave YouTube, og du fik visninger. Gode tider, mand. Vi lavede quiz og... Esbjerg og... Ja. Det ved jeg ikke, jeg fik ikke. Jo, vi gjorde. Gjorde I det? Jeg fik i hvert fald okay. Nå, okay. Han fik i hvert fald okay. Du fik en tobillet. Det gør jeg. Du fik, hvad du havde fortjent, Matt. Nej, nu stopper det. Nu stopper det. Det er sindssygt. Sådan det jo. Er Esbjerg, det er ikke en ting længere, er det det? Jo, byen findes stadig. Ja, men sgu da. Sådan e-sportmæssigt. Nej, det er der ikke noget, der gør ud over Brøndby. Okay, så det er kun Brøndby? Ja. Sygt nok. Alt andet er closed. Også det der Vejle-show, de kørte der. Ja, ja, Trick, der er jo gået konkurs, jo. Nå, det er rigtigt, ja. Konkurs, ja. Flames konkurs. Alting konkurs, åbenbart. Ja, det er en hård verden, vi lever i. Creative, er det... Ja, det, fuck, det er også bare ud af blå lige pludselig. Shit. Der var der bare ikke flere penge på kontoen. Damn, damn. Der startede med at være 0 til sluttet. Men der det var er 0. Så mærkeligt, du har haft et e-sporthold. Ja. Altså, vi skulle nærmest på knæ for dig for at kunne købe et, altså, lege et kontor, fordi vi skulle bruge penge på det. Men at have et FIFA-hold, hvor du stikker billetter til højre og venstre det, okay, men og transport der var jo, og sådan noget. Der var jo også spons på. Det var derfor, jeg kunne gøre det. Jamen, det var jo ikke ud af egen lomme, sgu da. Jeg havde jo nogle penge. Jeg var lige, da du skrev adressen til mig, der var jeg lige inde og læse vores allerførste besked. Ved du hvad det allerførste, du har skrevet til mig der? Er nogensinde? Ja. Er det ikke en, et eller andet tak for en god stream eller sådan noget i den stil? Ja, jeg vidste det. Hvad? Kaus har skrevet til mig efter, jeg har streamet i 2015, og skrevet tak for en god stream. Er der et sted, hvor jeg kan følge dig? Sådan, og så har jeg sendt en link til min Facebook-side. Det var fordi, jeg glemmer det jo aldrig. Jeg glemmer det jo aldrig nogensinde. Første gang, jeg sådan ser dig i virkeligheden, det var til... Det kult cola uden til Open i FIFA 15. Var det der, noget. Jeg også var med? Hvor vi teknisk var til sammen? Nej, det var i 16. Det var året efter, ja, præcis. Men hvor jeg ser begge, hvor det er der, hvor du vinder turneringen, har hele squadet med derude, helt på dig, familien osv., og jeg bare tænker, kæft, den er jo ganske spasset, og spiller der. Hvem fanden tror han, er? Han har familie med dig, hvor der står kongen på trøjerne og alt muligt. Det er sådan noget, det gør dine forældre til charity matchen. 100%. Altså, ja, jamen, jeg og det er altså ikke sådan noget, det er jo ikke noget, jeg har bedt dem om, skal nej, nej. Og, men det er jo også sjovt, ikke? Fordi så det, der sker om aftenen, så går jeg jo hjem, og så ser jeg, at du sidder og streamer. Mm. Så tænker jeg, jeg går lige ind. Og så, jeg skubber sådan, hey, eller sådan noget. Og så er du sådan, nå, hey, Kraus, fedt at se, at du er ude i dag. Så sådan, damn, han er sød og sådan noget. Så var jeg bare sådan, fuck, nu er jeg ked af, jeg bare tænkte, du var en kæmpe idiot. Ja, du var lavet en hel video dedikeret, du var så sviner om det. Det var lige før, man. Det var Fredbergs første reaktion, og den var præcis den samme som din. Ja. Og det var også til Odense Open. Men vi snakkede om det i sidste podcast, Krause. Ja. Der, forskellen på at være arrogant og på at være meget genert, den er meget lille. Ja, præcis. Og kan være svær at se forskel på. Enig. Mm. Og nu, hvem vil jeg bruge fremover? Altså, når du er arrogant, eller hvad? Ja. Okay. Så bare sig, du var genert. Forskellen er, at begge var genert. Troede jeg var arrogant. Eller troede jeg var arrogant. Du er omvendte. Ja. Så er jeg bare arrogant. Ja. Det vil jeg faktisk ikke sige. Nævn det godt argument for, hvorfor jeg er arrogant. Du sidder sådan der. Ja. Sådan her. Ja. Og det var stadig i orden med... Det ser arrogant ud. Det må da være i orden med tissepauser, nu hvor JK han drikker 90 liter vand per dag. Nej, det holder vi ikke til. Nej, desværre. Du skal holde inden. Skal du tisse nu? Ja. Det er faktisk prøv lige at se, hvad jeg har drukket. Altså, jeg kan ikke drikke, uden at skulle tisse. Ikke engang hvis du har vel været til FIFA 16 uden til Open, ikke? Jo. Det altså, den hvor Dengård og Fredberg, de delt præmien. Ikke den i, ja, jeg i har... Bilka, ikke? Nej, jo, var det i Bilka. Det var i hvert fald i et indkøbscenter. Allerede 16? Det var et indkøbscenter. Ja. Men det er altid sygt weird for mig at tænke tilbage på sådan noget. At jeg har været til det, hvor I også har været. Men vi har ikke kendt hinanden. Eller set hinanden. Ja, det er jo sygt at tænke på. Jeg tror faktisk, den jeg røg ud til gruppespil, der endte jeg sammen med Prime. Prime 2. Prime Turbo. Tror jeg. Ja. Turbo. Flue. Ja. Det synes jeg var bare lidt... Du må godt gå begge. Tak. Du må gerne gå nu. Jamen, vi snakker faktisk kun om vigtige ting herinde. Nå, lad os begynde at snakke om det der med at være far, os tre. Det ved vi alle om. Ja. Nej. Jeg har nok nøglen, har ikke det? Nej, den ligger derovre. Super, ligger derovre. Jeg har faktisk en vigtig ting, vi snakker om. Det blev spurgt om på Instagram. Om vi havde nogen råd, og det er ikke ligefrem, fordi jeg nok kan give råd, men det kan I jo sikkert. Måske kan begge også komme tilbage. Det, der jo bliver lavet lige PT, i hvert fald på gymnasiet, det er jo den helt store. Hvorfor kigger du sådan der på mig? Gud pis. Det er jo SAP, SSO, alt muligt fisk. Jeg troede, det var en december-ting, not gonna lie. Seriøst? Ja. Nej, det er sådan en forårsting, sådan her marts omkring. Ja. Men laver man ikke noget i december? Du har eksamener. Ja. Altså min lillebror Lukas er ved at skrive SSO lige nu. Præcis. Og der var en, der skrev, som hvordan gik jeres SAP skrive uge i 3.G? Lidt sjovt, når ingen af os har prøvet at være i 3.G før. Heller ikke begge, så han kunne faktisk heller ikke bruges.
Vi er fire gange HF'er. Ja. Hvordan fuck har vi nogensinde fået succes? Nå. Ja, det er skidt. Det er skidt. Har vi også succes, er det store spørgsmål. Ja, det er jo, så, ja, det er jo subjektivt. Præcis. Vi skal også have Opinji med. Damn. Præcis. Opinji, Klaas. Det var fucking Mørns, han kunne have på S6. Oh my days. Ja, men der var bare skrevet, om vi havde nogle råd til det, fordi jeg vil jo mene, det har jo egentlig det samme. Det eneste forskel fra SAP til SSO, ret mig hvis jeg er forkert, det er, at du skal ind og forsvare den mundtligt. Ja. Right? Ja. Og hvad jeg også har hørt, så har du 2 uger til at skrive SAP, og den skal vist være enten kortere eller længere. Men du skal ind og forsvare den, det er sådan en stor forskel. Ja, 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 det er sådan en huge forskel. Ja. Så lad os snakke om vores SSO-oplevelse. Fucking hell. Det var en uge. Ja. Og mit, det var super nemt. Jeg fik ikke nogen gode karakterer, men det var fordi, jeg havde mediefag. Ja. Så jeg skulle hele ugen analysere Prison Break. Det er jo også sygt. Du har knækket koden fuldstændig der. Det var, min SSO. Jeg skulle simpelthen se, pick afsnit ud, og så analysere det. Det er crazy. Ja. Men fedt. Det tæller jo ikke så. Nej, det mente min karakter heller ikke. Nå, okay. Fordi at, jeg sad og jo, jeg var jo god i mediefag, vil jeg jo selv sige. Det er ikke fordi, jeg kan huske meget nu. Jeg gad godt selvfølgelig lidt mere ind i senere, hvis jeg skulle læse videre på det på et eller andet tidspunkt. Men jeg havde jo godt styr på det, og jeg var da også, favoritelev eller sådan. Okay. Det. Jamen, der var bare forventninger til mig, fordi se, han lå YouTube. Men han er ikke arrogant. Han er ikke arrogant. Nej. Men nej. Læreren kunne godt lide mig, og han havde også forventninger til mig. Og det var faktisk det, der gjorde mig, det der gør en mest ked af det, føler jeg faktisk. Altså selvfølgelig, som man også skulle få. Jeg fik 4, skal lige siges. Og det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt. Så hvis du får under 4, så er du ikke noget værd. Nej, altså det, ja, det er det, Matt prøver at sige. Nej, det, altså jeg bestod jo ikke. Altså, og det er jo det vigtigste. Men det der bare var, det var, at han havde forventninger til mig, og så han kom ud, og så han sådan, jeg skulle ikke gå ud som håbet nok. Og så sådan, hvad fuck? Og jeg, inden trist. Det der, sad jeg jo og tænkte sådan, nej, men det var fordi, jeg var selv tilfreds som sådan, men jeg tænkte 7 eller 10. 7 minimum. Ja. Og så får jeg 4. Så jeg var selv super pissed. Nej, det kan jeg godt forstå. Men ja, jeg fik det fyldt ud jo med analyser. Hvad skrev du om? Jeg skrev i samfundsfag, og jeg skrev om valget i USA 2020. Biden mod Trump. Var det ikke 19? Nej, 16, never mind. Det 16, fordi, det var Trump mod Hillary. Ja, det er rigtigt, det er sådan, ja. For jeg kan bare huske, at jeg fik partner på Twitch den dag, at Trump blev præsident. Ja, det er rigtigt. Ja. Mm. Så jeg så giver det mindre, at jeg var der 20 år senere. Trump mod Hillary, det så vi live i folkeskolen, mens det skete. Det er vildt sikkert, at du er gået i folkeskolen dengang. Fordi ja, der var så meget drama omkring det. Ja, men det er rigtigt nok. Det var, ja, ja. Det var også vildt. Men ja, det var det, jeg skrev om. Og jeg kan huske, min lærer roste mig rigtig meget for, at... Og det var jo så også nok bare der, jeg bare... Igen, der havde jeg også lige sådan knækket koden, lige fundet en god metode, fordi jeg fik sygt meget ros for, at jeg var god til, at jeg skulle sådan prøve at analysere sådan Trumps vælgere, og hvorfor stemmer folk på mig og sådan noget der. Og der sagde de sådan, men du er jo meget objektiv. Altså, at det var ikke sådan, jeg bare sad og tænkte, Trump, det er lige der fucking hillbillies, der sidder derude og fucking mærker det. Selvom det synes jeg jo, men jeg var jo nødt til at være objektiv og se dem. Der er jo nok en reel grund til, at de vælger at stemme på ham. Men var der det? Det, hvis du vil læse opgaven, Jackie, ja. så ligger jeg jo gode argumenter for, hvorfor. Jeg vil sige, min lød lidt mere spændende. Ja. Fordi min var også min var fodboldrelateret. Jeg kan ikke huske, hvad det helt præcis... Jeg tror, det var noget med udviklingen med penge i fodbold. Okay. Hvordan... Og så var der noget... Jeg tror også, jeg havde noget under halvøje med matchfixing og alt sådan noget. Mm. Så det var ret spændende at sætte sig ind i og lære sygt meget den uge. Men samtidig, hvis man ser... bort fra alt det, du decideret skriver om, og selve det en SSO eller SAP osv., den blev der lavet på sidste dagen, det gjorde den af. Det var også meget og det tænker jeg ens for rigtig, rigtig mange. Yeah. Og det var en lang nat, hvor man sidder der og bare kæmper sig igennem hele fucking natten, og der kørt. Vi havde Ramazan kørende på siden, så vi kunne se folk sove, bare så vi var totalt deprimerede. Det er sygt. Jeg ved ikke, hvorfor vi havde det. Hold da kæft. Altså, så du sad jo over i skolen, så skrev. Nej, vi sad hjemme ved, jeg tror, vi var 4 gutter. Okay. Hjemme ved, faktisk de samme gutter, jeg er sammen med hver jul. Så I lavede LAN med at skrive SSO? Basically, ja. Det, der også var, altså, det, der var lort for mig, det var, at jeg følte, det var begrænset, hvordan jeg kunne få hjælp, fordi vi måtte jo ikke møde op. Det var coronatimes for mig. Så hvis jeg skulle have hjælp fra min lærer, så var det et online opkald, hvor jeg skulle dele skærm og sådan. Der havde det været nemmere for mig, at vi kunne komme op på skolen, snakke med ham og så vise skærmen eller et eller andet. Det var det samme med mig, og vi skrev dem samtidig. Ja. Så ja, det er nemlig rigtigt, det har faktisk lige gemt. Ja. Det var sådan. Jeg tror kun, det var den der fredag, hvor vi netop skulle op og aflevere den, der fik vi lov at komme derop eller et eller andet og snakke med læreren. Okay, vores var bare elektronisk. Så det var stadig, jeg så ikke min lærer på noget tidspunkt. Hvad fik du? 12. Det skal jeg. Jeg fik 7. Begge, hvad fik du? 10. Jeg så. Nice. Hvad skrev du om? Jeg skrev om hooliganisme. Ja, selvfølgelig. Jeg tror, jeg svarer sagt.
så dække Hillsborough og nogle af de andre tragedier der, og så bruge den der film, som jeg ikke rigtig kan huske, hvad hedder. Jo, Green Street Hooligan. Ja, Hooligan, ja, ja, præcis. Som er materiale. Åh, oh, det er faktisk, okay, sygt spændende. Ja. Okay, så du har skrevet sådan om hvad? Udvikling, hvad har du sagt med noget penge? Ja, udvikling med penge i fodbold. I fodbold, du har skrevet om Prison Break. Du har skrevet om hooliganisme, Green Street Hooligan og så videre. Nå, nej, altså det er, nej, altså jeg... Nej, men han griner min. Ja, men, nu er det. Jeg vil gerne... Hold nu op, Matt. Jeg havde mega fag. Jeg skulle, at de sagde vidderligt direkte, at I skal se noget film eller noget serie, eller noget, så er det sådan fint. Jeg synes bare, det er fedt, fordi jeres tre emner, jeg lyder nemlig så altså, interessante. Jeg synes jo, alle tre emner er fucking spændende. Så er jeg bare sådan, jeg kræver om politik. Og du fik 12. Ja, men altså, de er jo også interessant for alle andre på nær. For mig er det interessant, kan man sige. Ja, der er du selvfølgelig ret i. Ja. Jamen, jeg lavede også en klassiker. Jeg tror, jeg fik jo min opgave om fredagen, og den tog så aflevere sjovt om fredag, ugen efter kl. 12. Jeg tror, faktisk, det er vi lavede jo podcast, JK, online podcast. Det var det, vi snakkede om Albert Dyrlunds video, hvor han går gennem Danmark. Ja, det var ikke sjovt. Hvor vi lavede online, og på det tidspunkt, vi optager den, er jo tirsdag, i løbet af tirsdagen, eftermiddag-ish, der er ikke begyndt. Nej. Så jeg tænkte også, det var fucking dumt, men jeg prioriterer bare at sige, om podcasten, det er det mindste sjovt, så det gør vi. Ja. Så fik vi gjort det, og så begyndte jeg så tirsdagen at skrive. Og der var det også bare non-stop, og jeg lavede også en klassisk, at torsdag natten til fredag der, det var bare, altså jeg tror klokken blev 8 om morgenen, så var jeg færdig. Jamen, ja, jeg nåede at falde i søvn op i skolen, efter vi havde afleveret. Færre. Det er bare så smadret. Ja. Jeg forstår. Jamen, det er virkelig sådan, det der er med den uge, nu har man jo så 2 uger med SAP eller et eller andet fisk der, men efter en dag, så sidder du altid oppe i hovedet, fuck, har jeg lige spildt en dag fuldstændig sådan, så kigger du tilbage og sådan, fuck. Kun skal en halv side. Ja. Okay, I'm fucked. We are fucked. Every day counts virkelig. Den, 100%. Ja. Så det er vel det, vi skulle komme med hvis råd. Hvis vi kommer med råd. Ja. Disponer din tid. Lad være med at tro, du har 40 milliarder år til at skrive den. Jeg vil sige, hvis man kunne bruge en af weekenddagene op til den her uge, der så går gang, eller de 2 uger, så sætte en skabelon for, hvilke dage du skulle gøre de forskellige ting. Ja. Og så sådan, det her, det skal du nå den her dag, det her skal du nå, og så, ja. Ja, ja, for det er jo meget... Sæt nogle delmål. Det er vel meget ABC, det du skal nå i hvert fald. Ja. Altså, du ved teknisk set, hvad du skal gøre, hvor langt den skal blive, alt det der. Så det kan du godt sætte op inden. Ja. Har du andre råd, Bække? Nej, fordi jeg kan ligesom fornemme... Jeg var færdig med min efter 3 dage. Fordi jeg synes bare, det var fedt, og jeg ville gerne have det overstået, fordi så havde jeg nærmest en uge fri. Se, det er det, man skal tænke jo. Ja. Jeg har aldrig gjort. Så lyt tilbage af det, vi siger. Og jeg boede jo ude, det ved jeg ikke, om I gjorde, på det tidspunkt. Jeg boede jo ude, så jeg tog hjem til mine forældre, altså tog væk fra min kæreste og mine venner og sådan noget der. Tog hjem til min mor, sad der i 3 dage, skrev, og så tog jeg hjem, og så kunne jeg hygge mig endnu. Wow, det er faktisk et godt råd i forhold til det der med at tage væk, altså i forhold til at distancere dig fra, hvad der kan distrahere dig. Fordi vi alle sammen husker jo gymlivet, det er jo sådan, du kan ikke sidde derhjemme, uden at der er en eller anden, der skriver, hey, skal vi ikke ud og drikke en øl, spille noget fodbold, lave et eller andet. Og det er bare sådan, hvis man så er, nu ved jeg ikke, hvor langt der er fra Svendborg til Fjeldsted, men der er i hvert fald for langt til at bare lige køre ned for at få en øl. Ja. Så det kunne jeg ikke, så jeg skulle bare skrive. Okay, så. Men jeg vil jo også sige, hvis man skulle gøre det på din måde, så kræver det vel også, at man er sådan 110% sikker på, at du har gjort noget godt. Fordi hvis du så bagefter får... Lad os sige, du havde gjort det der, og så du har fået 0-2, så har du været sådan lidt, okay, måske skulle jeg lige bruge de 2 eller flere dage på... Ja, ja. Og der er det jo forskelligt fra person til person, men jeg vidste jo godt, da jeg var færdig, at det var godt, det jeg havde lavet. Jeg var faktisk skuffet over ikke at få 12. Fordi jeg synes... Men det var så fordi, at husker jeg rigtigt, i forhold til, at man skulle vælge 2 fag, som den skulle omhandle, ikke? Og der havde jeg valgt... Det var inden man skulle vælge sit emne, der havde jeg vist valgt idræt og et eller andet, og så var jeg gået med hooliganisme, og så sagde de, at hvis jeg havde valgt samfundsfag, fordi meget af det, jeg skrev om, var faktisk sådan samfundsmæssigt, at så var det sådan, så kunne det godt have, måske have været en anden karakter, men jeg havde idræt, og måske var det bare engelsk, fordi at det var... Jeg tror også, jeg kørte idræt engelsk, nemlig. Ja. Men det er jo det, der er sjovt ved det, fordi okay, så ved jeg ikke, om jeg ved nemlig ikke, om det blev ændret, fordi vi skulle kun skrive 1 fag. Ja, det er også ret sikkert. Men det er fordi på, hvis man skriver... SAP på STX, så skal du vælge 2 forskellige fag, men det kan også godt være, at det så har været sådan. Det tror jeg. På HF engang, for der kom en ny reform i 17. Ja. Eller sådan noget. Ja, det var efter, jeg var færdig i hvert fald. Ja, fordi jeg skulle vælge mellem de 2 main fag, man havde, eller ens, hvad hedder det, ikke valgfag, men... Man skulle have et A-fag og et B-fag, ikke? Ja, og det var så dansk og mediefag for mig. Mm. Ja. Så jeg skulle vælge mellem en af de 2 ting. Ja, okay. Mm. På den måde. Det skal nok passe. Men ja, altså, der er mange forskellige måder at gøre det på. Det vigtigste er jo bare, at man sådan, jeg synes jo, det vigtigste, det er at vælge et emne, som man i det mindste synes er sjovt, fordi det er mange timer, der skal bruges på den opgave. Ja. Det vil sige, hvis du finder et emne, som du overhovedet ikke er interesseret i, så kan det være sygt svært at komme igennem. Men det er heldigvis også ret nemt, tænker jeg, at finde noget, der kan passe ind. Du må vælge at skrive om nærmest, hvad du vil. Ja. En ret åben opgave, og din lærer støtter dig jo bare
i det. De sørger bare for at guide dig på den rigtige vej. Så jeg er enig. 100% vælge noget interessant. Det er så lidt for sent nu, for ja. Nu har de valgt deres emne. Det kan man sige. Men ellers i forhold til det der med... Hvis I har valgt det der med... Ja. Men ellers det der med at distancere sig fra, hvad der distraherer dig, det synes jeg er god. Ja. Altså, sæt telefonen på forstyr, ikke? Og eventuelt skriv et sted, hvor du ved, at du ikke bliver forstyrret. Ja. Der er ikke lige en computer, du kan sætte dig hen ved. Der er ikke et TV, du kan tænde, og så videre. Der er også nogen, der nogle gange laver det der timer der, hvor de så siger sådan, om nu en time, hvor det er flyfunktion og bla bla bla, og så har du et kvarter, hvor du holder pause. Ja. Så en time, kvarter, sådan noget lignende. Det tror jeg ikke, jeg ville kunne. Den er mange, der laver. Det tror du ikke, du kunne? Nej. Jeg tror bare, jeg ville føle, at det var, jeg ikke selv havde magten. Det ville jeg ikke bryde mig om. Du bare sidder og venter på tiden. Min telefon skal ud, men jeg ikke bestemme, hvornår jeg skal lave noget, hvornår jeg ikke skal. Okay. Yeah. Men i hvert fald, jeg vil også sige, prøv at sådan, treat it nogenlunde, som om, at det stadig er et fuldtidsjob, fordi ja, fint nok, du kan gå derhjemme, og det er pisse fedt, og man kan lave det, man har lyst til. Men lad som om, at du siger, jamen fra klokken 10 til 15, hvis jeg skulle møde på job der, jamen så tager jeg afsted, jeg kan ikke lave andet end det job. Jamen det er det samme, bare fortsæt dig 10 til 15, der skriver du den opgave der. Så kan du måske holde en pause eller sådan noget på et andet tidspunkt. Ja. Men sørg for, ja, at have nogle perioder, hvor du rent faktisk siger, nu skriver jeg. I stedet for bare sådan, tage det lidt. Man skal også huske på i forhold til det sociale, at det kun er en uge eller to. Fordi jeg kan huske, at vi måtte jo ikke møde op i skolen med mig og mine kammerater, og generelt dem fra klassen eller whatever. Det var vildt sådan noget i gruppen, som, nå, hvor drikker vi i aften? Altså, ja. Så det var lidt svært at sige nej til for mig, men det ville være smart, hvis man ikke gjorde det, og så bare fokuserede på... Hvis man lige kan i to ugers tid eller sådan noget. Det kræver disciplin. Begge, du har meget disciplin, har du ikke? Du slår mig som typen. Semi. Altså sådan, fordi du er typen, der kan spille CS til sygt sent, og så gå i seng, fordi du bare er done. Mm. Hvor jeg er sådan, fuck, folk spørger om CS, som om jeg bliver overrasket over, folk spørger om CS, og så går det op for mig, jeg har jo stadig ikke nogen video til i morgen. Og der er du bare allerede, good, knægten sover, videoen er lavet. Ja. Yeah. Det blæret. Det holder dig tilbage. Det gør det, Jolko. Din CS-karriere. CS-karrieren? Ja. Men det er jo sjovere, end at lave videoerne. Nå, det er også det, jeg mener, at det, at du skal lave video og ud og gå, for eksempel, det holder dig tilbage. Nå, det holder min CS-karriere tilbage. Ja. Der er ikke nogen karriere. der er ikke noget. Fair nok. Det er der heller ikke for os andre karriere. Nej, men det er sjovt. Men det er med at finde den rigtige balance. Fordi sådan noget med, at du for eksempel, ja, netop med en opgave eller et eller andet, du har en hel dag foran dig, og så er sådan bare væk, og så presser du det hele ind om aftenen, fordi så vil folk ses med dig, så vil du spille CS, og så vil du... jeg skal også lige lave opgaven. Det er jeg sygt god til. Ikke at lave en skyde hele dagen, og så om aftenen, der trækker man det ud, og så er nogen, der spørger om CS, og så er sådan lidt, jeg vil jo gerne spille CS. Ja, meget relatable. Ja. Ja, virkelig meget relatable. Det er også noget andet i den her tid, JK, fordi jeg ved godt, at du, dine visninger er heller ikke, hvad de plejer at være. Men du får stadig nogen. Du skal tænke på, sådan, altså for mig, der er det jo faktisk fuldstændig ligegyldigt, om jeg lægger noget op eller ej. Det er kun for at holde mig sådan lidt kørende og holde mig relevant. Så jeg kan jo sagtens sige, vil du lave en video til i morgen, eller vil du spille CS, hvad får du mest ud af? Så kan jeg jo sagtens argumentere for, at jeg får mest ud af CS, fordi det er hyggeligt. Ja. Hvorimod, hvis jeg laver en video, okay, så tjener jeg 30 kroner, 40 kroner, eller et eller andet i et eller andet stil. Ja. Og det er jo ikke noget i sidste ende. Så jeg ved ikke, om jeg vil kalde det disciplin. Det er mere sådan, på det her tidspunkt, der skal man bare huske at hygge sig. Jeg vil jo netop mene, det giver endnu mere disciplin, at du ikke tjener noget på det, og stadigvæk bliver ved. Ja, men det giver ikke nogen penge krav. Fordi altså, hvis jeg tjener 1.000 per video, så er det sgu også nemt at tænde op for det. Men ja, hvis du kun tjener 30, og du lægger video op, det, så må jeg bare sige, det tager jeg endnu mere hatten af for. Jeg vil hellere være fri, må jeg endnu, for at tjene 30 kroner. Men hvad går du egentlig rundt og laver, begge sammen? Tell me about it. Hvad med footband-jobbet? Det har jeg sagt op. Super. Okay. Yes. Er det noget, vi skal gå i dybden med, eller? Altså... Jeg har jo sagt hele tiden, at jeg vil gerne afslutte det på en ordentlig måde, så jeg kommer ikke til at sådan fuldstændig expose, hvad der skete. Men det blev aldrig sådan, som det var blevet fremlagt til mig på jobsamtalen. Kan du huske? Jeg mener faktisk, vi snakkede om det på et tidspunkt, Matt. Ja. Med at det var jo meningen, at vi skulle have været et hold om at lave nogle idéer, og så skulle jeg udføre dem i forhold til at optage det, og så var der en eller anden god editor, der skulle gøre videoerne mega fede. Det endte med, det var, at jeg skulle selv finde på idéerne, jeg skulle selv optage dem, jeg skulle selv redigere dem. Så det vil sige, at jeg skulle egentlig bare lave det samme, som jeg gjorde for mig selv. Og det blev bare, altså efter 3 måneder, der var det bare sådan, det gider jeg ikke, fordi at, så vil det sige, alle de gode videoer, jeg finder på, dem kan jeg ikke lave for mig selv. Og alle de dårlige idéer, jeg kommer på, de er for dumme til at smide op hos dem. Ja. Og til sidst, så, fordi det var dårlige visninger, altså de har jo aldrig lavet longform videoer, de har kun lavet shorts, og derfor var det sindssygt svært at få visninger, selvom de har næsten 200.000 subs. Mm. Og så var det bare sådan, så blev de også bare sådan lidt ligeglade med det, jeg lavede. Okay. Og så var jeg sådan, okay, jeg gider ikke at sidde og bruge vildt meget energi på at
først at finde på idéerne og bruge ekstra lang tid på at redigere, fordi jeg er jo ikke særlig god til at redigere, men jeg brugte stadig sindssygt lang tid på det. Ja. Og det gider jeg bare ikke, hvis de så alligevel er sådan ligeglade. Og de var faktisk ked af, at jeg stoppede, fordi de ville gerne have fortsat. De ville gerne have set, hvordan det var, når vi kom til september-oktober, altså de jamen, nye det kan spil. Jeg, det kan du forstå, ja. Ja, så derfor holdt vi døren lidt åben for, at når vi nåede til den periode, så kunne de måske skrive til mig igen, og så kunne vi snakke om at prøve en gang til. Men ja, nu må vi se. Det var i hvert fald ikke noget, jeg gad at bruge min tid på nu. Nej, det er det. Hvad vil du så bruge din tid på nu? Among Us. Nej, det ved jeg ikke. Jeg har jo en del jobs med DBU, og det er sådan lidt det, der trækker pengene lige nu. Så havde jeg jo tænkt, at det her det skulle være året, hvor jeg sådan blev mere streamer end YouTuber. Det tror jeg så også, at jeg kommer til at bakke lidt ud på nu. Mobile pays up, ting. Yes. Så det ved jeg ikke. Nej, fair. Det ved jeg sgu ikke. Nej, fair. Skraldemand. Skraldemand. Ja, jeg joker engang. Nej, jeg forstår. Jeg overvejer det. 3 måneder skraldemand, og så tilbage til det nye spil. Jamen, jeg kan ikke... Hvis den her podcast klarer sig godt, så you never know. True. Så der er altid en plads åben. Jeg kan fortælle, at jeg kender mig. Det vil jeg faktisk sige, det er disciplin. Og hvad? Eller det ved jeg ikke. Jamen, jeg tror bare, det nej, jeg tror bare mere, det er sådan, det er godt at tage ansvar på en eller anden måde. Altså sådan have en eller anden med sådan, om det her, jeg laver nu, som selvstændig tjener mig ikke nok, jamen, så må jeg ud og arbejde hårdere for det fysiske. Eller ja, ja. Man kalder det, for det her. Ja. Fordi at sige, at man er skraldemand, er jo måske ikke det mest fornemme. Eller skraldeperson. Eller skraldeperson. Hey, det skulle da en negativ jobbeskrivelse. Hvor det er jo som man ser rigtigt, på det. Det er rigtigt. Ja. Skraldedame, skal vi kalde det så. Men det er jo til gengæld løn, eller et job, der giver dig sygt god løn. Og man har næsten, altså så ved jeg godt, så kan jeg måske ikke spille CS sen om aftenen, men man har næsten hele dagen fri. Ja, så er det færdig ikke klokken. Du er færdig klokken 12. Nej, jeg skal lige overveje det selvfølgelig med de tider der. Men mundt over, man skal arbejde alle 7 dage i ugen, det håber jeg da ikke. Nej, nej. Må vi grind i weekenderne? Ja. Yeah. Så det er dine overvejelser nu? Ja. Fordi altså lige nu, hver gang der sker noget godt, så er det som om, så sker der også noget lort. Fordi at, så kom det her footprint-job, og jeg tænkte, okay, det er fedt. Det er fedt for mig. Så begynder visningerne og CPM'en at gå ned, fordi det var omkring januar, ikke? Ja. Og så når vi til, da vi finder ud af det her med det her Partner Plus, at selv sådan nogen som os, der kun har omkring de der 100 subs, kan stadig få en bedre aftale. Hvilket, hvad er det Partner Plus er? Både for mig, men også for folk, der lytter med. Twitch, ja. Ja, der er 2 forskellige nu. Og det er derfor, det er en game changer. Før der var der kun et program, som er, at hvis du har 350 faste subs, så kan du få 70% af indtægten. Nu har de så lavet en ny Partner Plus, der er, at hvis du har 100 subs, så kan du få 60% af indtægten. Som tier 1 er selvbetalt. Selvbetalt, ja. Ja. Så kan du få 60% af indtægten. Og der tænker jeg helt sikkert, det skal være, fordi 60%, jeg får altså kun 25-30% eller sådan noget. Så det vil være en fordobling for mig. Og da jeg så begynder at gå efter det, det har jeg gjort siden den 1. februar, det lykkedes i februar, ved ikke lige med her med marts, men så kommer den her mobile pay-opdatering. Ja. Så det er bare som om, hver gang der lige er et lille skridt frem, så er der lige nogle uforudsete ting, der lige gør, vi træder lige et skridt tilbage igen. Til folk, der ikke ved det, så mobile pay det er blevet opdateret, og det har gjort, at folk, der kunne få alerts frem via mobile pay, det er jo så lidt blevet kastet i skraldespanden nu. Ja. Det må man i hvert fald. Ja, den ser lidt kigge ud i forhold til, hvis folk de vil have tjekket deres hold, eller bare generelt støtte en streamer, så kunne man gøre det på MobilePay, og så vil det poppe op på skærmen, og alert, og alt det der navn, you name it, det er bare væk. Den seneste opdatering, den har lige fjernet det fuldstændig. Ja, desværre. Ja. Må vi se, om det kan blive fikset i fremtiden. Bro, det er også bare en grim opdatering. Jeg synes, det nye MobilePay ser sygt grimt ud. Det eneste, jeg godt kan lide, det er, at der er det der sharebox tilbage, eller ja. Det synes jeg er vildt godt lavet. Ja. Altså, det kommer Laura og jeg til at udnytte, som jeg ved ikke. Jamen, det er også smart. Hvorfor griner du det? Det er fedt nok. Ja, det er sgu lækkert. Græs aftensmad i aften. Det føles det i hvert fald som. Okay, forstår de. Fedt. Super lækkert. du har ikke overvejet, ligesom os andre, at hoppe på lærervikarvognen? Jo, det har jeg. Men jeg prøvede jo at uddanne mig til lærer. Og der fandt jeg jo hurtigt ud af, at det gider jeg simpelthen ikke. Nej. Altså uddannelsen eller elever? Elever. Okay. Ja. Det der med at have nogen... Jeg tror bare, jeg kan ikke op i mit hoved det der med, at jeg skal prøve at lære nogen noget, hvor de ikke gider at være der. Fordi skole er jo ikke frivilligt. De skal jo være der til alle timerne. Ja. Så hvis jeg skal derind og være lærervikar for en historieteam, og jeg bare ved, der sidder 25 små børn, der ikke gider at være der, så kan jeg heller ikke commit mig. Nej. Altså, så har jeg heller ikke lyst til at være der. Nej, fair. Jeg forstår det godt. Det besluttede jeg mig for de 3 måneder, hvor jeg gik på læreruddannelsen, at det skulle jeg ikke. Jeg var ellers sikker på, at det var det, jeg skulle. Ja, det hørte jeg godt. Ja, fair. Hvornår gjorde du det? Det gjorde jeg, da jeg flyttede til Odense. Det må have været i... Det var før Fredericia, så hvornår har det været? 17? Ja, det er omkring, 17. Ja. Okay, ja. Nå, okay, fair.
Jamen, jeg kan da godt følge. Jeg tror også, det jeg netop er bange for, når jeg skal flytte til Odense i forhold til det lærervikarjob, det er, at den eneste grund til, at jeg også finder det måske bare lidt ekstra sjovt, det er, fordi det er på min gamle folkeskole. Mm. Så sådan, jeg kan gå rundt og få alle mine barndomsminder omkring det. Sådan, de spiller ud på den her fodbold, det gjorde jeg også for whatever år siden. Ja, mm. Men det er mange, sådan, jeg vil sige, nu efter et par måneder, hvor man har været der, det er mange af de samme undskyldninger, man får af børnene, og mange af de samme spørgsmål, man får af børnene. Sådan en lignende sådan, vi plejer altid at tage ud på kunstgræs og spille fodbold i de her timer. Ja, ja. Når I har musik. Ja, okay. Præcis. Ja. Altså sådan, det, jeg var jo der selv for sådan 6 år siden, så det er jo også de fleste undskyldninger, de siger, jeg kender dem jo godt. Ja, præcis. Det vil sige, du streamer meget på Twitch, så jeg tror, vi er vant til at høre de samme ting, de skrevet, hvis der er sagt. Jeg var inde på din stream i går, og så hørte jeg dig sige, prøver du at sætte rekord i at skrive den samme besked flest gange? Det var sjovt. Jeg ved ikke, om han måtte, men han gik godt for den. Ja. Og det er sådan... Altså, fint forsøg. Ja. Og det er mere bare folk, der bare ikke helt kan tænke. Altså, der ved jeg ikke med skoleelever. De vil bare gerne ud og have fri. Men folk, der kommer ind og spørger, så du Arsenal City? Nej, bro, det gjorde jeg ikke. Og så når du så spammer den 16 gange, så får jeg ekstra meget lyst til at svare på den. Jeg tror, mit problem er blevet... Eller ikke blevet problem. Jeg overlever nok. Jeg tjener penge på det, forældre. Men det er, at det er gået fra, at dem, der var på skolen, som rent faktisk kendte mig, det ord er jo så blevet spredt nu. Så dem, der ikke kender mig, de ser mig jo stadig som, når det er ham YouTuberen, der er blevet vikar nu. Ja. Så dem får jeg også spørgsmål fra nu. Ja. Så nu er det de samme. Hver gang jeg kommer ind i en ny klasse, så er det sådan, mange subscribers har du, og tjener du ikke vildt meget på det? Så siger jeg altså sådan, hvorfor tror du, jeg er her? I wouldn't be here. Hvorfor gider du at være, vikar lige pludselig? Fordi det er fucking gode penge, bror man. Ja, præcis. Ja, den får jeg også hver gang. Nej, der tænker jeg mere sådan lagerarbejde eller skraldemand. Sådan et eller andet, hvor bare lige kommer ud og bruge sine hænder, og måske ikke skulle snakke med så mange... Vi finder et eller andet sammen. Ja, fra 1. maj eller andet. Ja, ja. Jeg skal lige tage den der snak der med den der skole. Hvordan siger man sådan noget, Kraus? At du ikke skal være der mere. Ja. Bare sig, at du skal flytte. Ja, du kommer og siger op, du kan skrive en sæt. Eller sige til chefen, at han skal se det her afsnit af podcasten. Det kan også godt være. Nej, men det er fordi chefen er jo stadig min gamle matematiklærer, så jeg har jo lidt et sådan... Jamen. Der er jo ikke noget at gøre, at du skal flytte. Ja, det er rigtigt. Det er synd. Men hvis jeg var... Det er synd, simpelthen. Ja, jeg mener ikke. Er du så stor en stjerne, at ja. Det er synd? Ja, okay. Jeg tror nok, de klarer sig, Matt. De første par uger, ikke, inde i lærerværelset. Jeg var main character derinde. Jeg kommer derind, og jeg sidder bare med alle lærerne, og de var sådan... Wow, og så... Alt det der. Charme, dør og horning. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja, men nu... jeg vil så lige sige, hvis du har planer om at sige op, og det bliver nu her i forbindelse med, at du flytter, så skynd dig hellere at gøre det med god varsel. Men jeg er i tvivl, om jeg faktisk skal gøre det her og sige sådan, fra den 1. maj, der flytter jeg, så der gider jeg, eller om jeg lige skal trække den til sommerferien, og så må jeg tage den lange tur, lad os sige, 2 gange i ugen. Jeg havde faktisk nogle gange tænkt over, hvis jeg stod i samme situation som dig. Hvis jeg stod i din situation, så havde jeg kørt skoler ud. Ja. Jamen, det kan så kan man jo selv. Så kan du sådan lidt op sige sammen. Jeg har lige altid til at finde nye og sådan. Men hvor skal vi så arbejde begge? Skal vi ikke arbejde sammen? Jo. Hvad laver vi? Det kan folk skrive derude. Hvad skal begge og jeg blive? Ja, hvad skal vi lave? Hvordan skal vi tjene penge? Skal vi skralde sammen? Vi kører lige den der fucking skraldevogn, hvor vi bare står på hver sin side dernede for enden og bare skal løfte skraldespanden. Og vi bare sådan, jeg skulle lige så sige, hvordan kører så bilen? Og vi bare sådan, fuck, det er 2 timer, siden vi spiller CS. Det er der ikke, der kan køre. JK, du er også voice. Du kan komme med. Du kan køre bilen. Ah, yeah. Fuck, et legit mand, jeg skal ud og kigge efter et eller andet. Altså. Og vi blogger der det hele. Det var sådan 13 skraldespanden i dag. Daily skraldespanden blogs. Det må da kunne noget. Jeg tror, det vil være hyggeligt. Ja. Det er bare vildt, du foreslår det der, efter han lige har sagt, at han ikke gider at bruge dagen sammen med små irriterende børn, Matt. Ja. Super. Wow. Det er sindssygt. Men jeg skrev derude, hvad mig og Matt, vi skal tjene penge på til sommer, fordi at det bliver tydeligvis ikke YouTube. Eller stream. Nej. Nej, det er svært. Der er sådan nogle dårlige sponsoraftaler, der er på stream. Ja, penge er penge, Matt. Du har... Nej, okay, det kan man så ikke sige med dig. At du havde streamet alligevel. Men det er jo sådan, det er for mig med de der sponsoraftaler. Jeg vil sige, lige nu, der var jeg noget punkt, hvor jeg nok har streamet alligevel. Fordi det har jo faktisk gjort, den sponsoraftale har jo gjort, at jeg er faldet i footballmanager-fælden igen. Mm. Hvilket jeg faktisk er glad for. Jeg er altid glad for at falde i den fælde. Vi kan lave en co-op footballmanager. Det gør vi. Yes. Bum. Straight up, der var den. Hvad, har du også startet en YouTube-serie med footballmanager, er du? Jo, det har jeg da kørende sådan hele året. Har du det? Ja. Det har faktisk været doven i år. Fordi at jeg startede på den i hvad, december eller sådan noget, jeg er nået til afsnit 6 nu. Det er sikkert Kraus. Det er ligesom kongen af Premier League, så det er okay, men ikke. Det skal ikke være ked af. Ej, jeg synes footballmanager er det så fedt. Det sagde jo at du ikke er inde i det. Ja, jeg har ikke spillet det i mange år. Nej. Jeg glemte, hvordan man købte spillere. Triple og co-op. I panik. Triple co-op. Altså, vi har jo lavet et co-op før, hvor vi var. Hvor mange var vi der? Hvad for noget? Vores spanske co-op. Nå, med Opinji. Var det kun også 3?
Ja, det var det der, hvor altså, jeg var... I det. Hvad for noget? Optog I det? Nej, nej. Nej, nej, det var bare sådan noget for sjov. Altså, faktisk vildt nok, at vi har fået Pinky ind i Footballmanager, når jeg lige tænker. Ja. Yeah. Det er sindssygt. Jeg tror også, der... at han klarede sig godt, jo. Var det ikke ham, der klarede det fucking dårligt? Nu skal du dig, der vil blive fyret. Nej, det var Opinion, der var ved at blive fyret. Ja, umuligt, ikke var dig. Jeg sværger, det også to, der gjorde det godt, og det var Opinion, der var in the mud. Der går jo rygter på min stream om, at du aldrig nogensinde har vundet et trofæ i Football Manager. Ja, og det er det rigtigt? Det er nogle vilde rygter, der bliver startet der omkring mig som manager, fordi igen, jeg opnår gode resultater. Altså sådan, jeg er jo men du har aldrig vundet noget? Lad mig lige snakke færdig her. Jeg er definition af championship version. Ja. Jeg kan få enhver klub i playoff. Du er Norwich. Jeg kan få enhver klub i playoff og få dem rykket op. Og derfra, der siger jeg farvel tak. Det er bare Hasselhøl. Men jeg vil sige, jeg har vundet et trofæ. Hvad var det for net? Championship trofæet. Præcis. Nej, men det tæller ikke jo. Jo, det gør. Nej, det gør det ikke. Så du min kamp her forleden mod Feyenoord? Fuldstændig sindssygt. Det var også derfor, jeg ikke vinder. Det er jo ikke derfor. Jeg er lige nu Bryson, ikke? Knockout. 8. finale mod Feyenoord. Sådan noget. Så står der 3-2 samlet til dem. Så i 80. minut, jeg scorer til 3-2. Jeg tænker, helt sikkert. Og så er jeg så dum, at jeg sådan tænker, nej, vi beholder all-in taktikken, hvor jeg kun har én centerback. Så scorer de til 4-3 samlet i sådan 85. Så er sådan, fuck, det var dumt. Så scorer jeg til 84. Jeg er helt sikkert. Nu pakker jeg mig ned, så tager vi næste tid. Så scorer de 95. Altså sådan, jeg bliver også bare FM'et. Der er faktisk mange imitere, der scorer FM i Kadima. Jamen, fair. Det jeg må, synes, vi skal have en direkte duel. Jamen, det synes jeg da. Det synes jeg. Men så skal vi jo optage det. Jeg ved ikke, hvordan folk ville synes om det. Om sådan noget co-op. Det vil også bare tage, men det vil tage voldsomt lang tid for os. Så synes jeg også, vi skal streame det. Ja, det vil jeg også mene. Også fordi jeg føler, at FM er sgu ikke YouTube-venligt. I kontra stream-venligt. Jeg tror, altså YouTube, det kunne det godt blive, hvis du lader sådan lidt mere ud af det, end hvad vi gør på FM. Det kan være. Jeg kan godt lide FM. Jeg har aldrig set det på YouTube, men jeg kan godt finde på at se det på stream. Mm. Ja, fair. Det forstår du. Jeg brugte jo 20 timer i slutningen af sidste FM på at spille sådan en helt Leicester save for at lave sådan en storytelling Football Manager video, ligesom din karrierevideo. Ja. Jeg prøvede det både med karriere og med Football Manager. Fik 1300 visninger. Det skulle da meget godt. Det er okay på Game Kanal, ja. Men det var ikke timerne værd, lad os sige det sådan. Nej. Jeg vil sige, FM det har også peaked, fordi sådan, hver gang jeg nævner FM, så nævner folk ting til mig, som jeg havde der i 2019, eller sådan noget lignende. Og det irriterer mig, at jeg peakede, da jeg startede med Football Manager, fordi jeg ved meget mere nu. Altså sådan, men gør du nu også det? Det ved jeg. Du har stadig ikke vundet. Nej, nej, jeg ved mere, hvad jeg laver nu. Ikke, at jeg bliver bedre til det. Men jeg ved mindst mere, hvad jeg sådan går ind til. Okay. Sådan alle mulige ikoniske øjeblik, der er det sådan, det er alle mulige Football Manager 2019. Hvor jeg sådan, at jeg skal lave noget nye. Ja, det kan se det. Ja. Vi skal også sådan, ellers så skal vi gå i gang med noget GTA. Det kunne også godt være vores vej. Ja. Det kan være, vi skal være skraldemand i GTA. Så er vi fri for at tage på arbejde. Så er vi fri for at tage på arbejde. Kan ikke bare starte RP op? Jo. Er sådan en duo eller sådan. Jeg tænker mere som en race, ligesom. Nej, nu stopper du. Jeg tror bare, man skal vinde på den nye. Jeg tror, det gamle, det findes. Ja. Men kommer det ikke først i 25? Jo. Nå, jamen, så kan vi bare. Det hjælper jo ikke min sommertider. Jeg vil sige, du har finesset ikke topskat lige frem i 10 år efterhånden. Du kan godt lige klare et år mere. Jamen, det er også det, jeg undrer mig over. Jeg ved ikke, hvordan jeg stadig er, faktisk. I forhold til, hvor lidt jeg tjener, men at jeg aldrig sådan går tomt. Så har der været lidt held, ikke med noget erstatning, og så vandt jeg lige E-Superligaen og sådan noget. Det har måske hjulpet en lille smule, men nej. Begge, jeg kan sige 100% ham på jer, det har du på samme måde. Ja, man forstår det ikke helt. Nej, jeg forstår. Hvorfor er vi her stadig? Hvordan er jeg ikke inde på gaden endnu? Ja. Det giver ikke nogen mening. Det er fair. But here we are. Ja. Godt lige den måde, JK siger det på. Det er som om, man har finesset systemet lidt. At der er et eller andet. Jamen, det giver ikke mening. Nej, det giver overhovedet mening. Du har sagt det samme, hver gang jeg mødte dig. I de sidste 5 år. Jeg har kendt dig siden 17-16 eller sådan noget. Ja. Ej, jeg vil sige, da vi boede i Fredericia, ej, det er rigtigt. Der gik det godt jo. Jeg har chillet nu. Det er de sidste 2 år, siden jeg har flyttet i hus. Ja. Der har jeg ikke tjent. Det er som om det er dyrt at have et hus. Ja, og jeg har ikke tjent noget. Altså, så, Men du klarer den alligevel for samme reason. Ja, åbenbart. Det er vildt nok. Nu har vi også fået 3 nye katte, så nu er der Jesus. Flere penge. Okay, ja. Det var jo 4. Det er også. Men en af dem tog billetten. Ja. Seriøst? Yes. Hvordan? Ja, den var død. Jeg spørger, hvordan den død? Den kom ud af vaginaen der. Nå, og så okay, den døde ved fødslen. Ja. Åh, men det kunne du bare sagt. Det var også det, jeg prøvede at sige. Lidt boring story. Altså. Ja, det var sgu ikke, fordi du trådte. Okay, skal jeg fortælle en god historie? Fordi nej, jeg tænkte bare, den var kørt ned. Det er en god historie. Okay. Min kat, den føder 3 små killinger. Det gør den i dag tirsdag. Søndag nat, der føder den 3 killinger. Og vi tænker, det er slut. Fedt nok. Så klokken 9 mandag morgen, i går morges, der ringer jeg lige og snakker med Jones. Det gør jeg et par gange om ugen, fordi vi keder os lidt og sådan noget. Og så kommer mormissen, hun kommer ind i stuen og miaver og miaver. Og det gør hun, fordi nogle gange, hvis hun vil vise sig frem, så hun vil nok gerne ud og vise sine killinger frem. Så er sådan, ja, jeg kan godt gå ud og kigge på dem igen. Jeg sidder der og stadig og snakker med Jones, sætter mig på
toilettet, fordi at vi har gjort plads til dem ude på vores lille badeværelse. Det var ikke, fordi du skulle skide. Nej, det var klappet ned. Ja. Og så siger jeg bare til Jones, Jones, jeg tror sgu, der er 4 killinger dernede nu. Der var sgu da kun 3 lige før. Nå, jeg bliver nok lige nødt til at lægge på. Så kan jeg godt se, at den ikke trækker vejret. Og det er så fordi, at det har taget, det har jo så taget, 9 timer, 8 timer at komme ud af fødekanalen, og det er for lang tid. Vildt fred. Ja. Shit. Hvad hedder den heddet? Hvad? Hvad hedder den heddet? Har de navn? Ja, altså vi overvejede rib, rap og rup, men så var vi sådan, at... Et var taget, eller hvad? Ja, men så var vi sådan, der er jo også en fjerde, så det er sådan lidt nederen at kalde dem rib, rap og rup. Så I har ikke planer om at sælge dem, eller give dem væk? Jo, vi giver dem væk. Okay. Skal du have en? Nej, skal jeg ikke. Jeg har allerede Kevin at se sig, jo. Vi giver dem altid væk. Nå, okay. Nu det er fordi... det er jo killingerne nummer 13, mens vi har boet i Rysning. Hold da kæft. 13 okay. Killinger har vi haft. Ja, fair. Jeg holder mig til hamster. De får heller ikke børn. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men den er bare død den dag lige pludselig. Ja, det har jeg hørt. Den er jo sådan ultra fed nu. Nå. Skal vi snakke om den klassiske ting? Det kan vi godt. Ja, det er ikke Odense Classic, begge. Det er ikke Odense Classic. Hvorfor er I ikke sådan nogen på bordet egentlig? Yeah, jeg må ikke drikke alkohol. Det var faktisk en vibe sådan for 2 år siden på gang. Der så vi bare med fucking 2 år klasse. Ja, jeg havde lige en periode. Det var hyggeligt. Ja, det var gode tider. Det gør lidt bedre jo. Vi skal selvfølgelig snakke om, hvad har vi lavet i ugen? Woo! Vores yndlings segment, hvor begge er gæst. Det kan jeg sgu da ikke huske. Hov, det kan du godt. Begge. Jeg spiller Among Us. Det er rigtigt. Ugens højdepunkt. Var det det? Mm. Ja. Det var det ikke for mig. Fordi jeg var i London. Det er rigtigt. Det var det, vi var i London og se Arsenal mod Porto, og der har folk nok set vloggen, gæt derpå, så er der ikke så meget at sige. Det var fucking fedt. Og meget lige til. Meget nemmere end Portugal. Mm-hmm. Altså, ja. Billigere end Portugal. Nemmere. Bedre. Ej, jeg havde så lige panikanfald, inden vi skulle ind på stadion. Nå ja, med dit SD-kort. Mit SD-kort, det begyndte lige pludselig ikke at virke. I det, vi skal tage. Jeg har filmet hele dagen omkring lidt forskellige ting og så videre. Så når vi lige frem til stadion, og bum, så siger den SD-kort error. Så sagde JK, du går bare ind. Jeg går på eventyr. Så jeg gik rundt til Emirates for at se, om jeg kunne finde et sted, hvor jeg kunne købe et SDK. Oh my god. Jeg fandt så et. Okay, det var fandme heldigt. Hold da kæft, man. Fandt du seriøst et sted rundt om stadion, hvor du kunne købe et SDK? Ja. Sygt. Det var et sygt weird sted, fordi jeg kommer derind, og det var sådan meget tom. Og så i stedet for, at de sådan står på hylder og muligvis deres ting, så havde de sat 20 skærme op. Og så skulle du på skærmen bestille SD-kortet, og så havde de det om bag, så kom de ud med det. Boom. What? Det var okay smart egentlig. Sådan, yeah. Det fyldte ikke i butikken eller noget. Det var bare meget clean. Det var bare ikke så godt salg for dem, tænker jeg, når folk går forbi. Fordi jeg aner ikke, altså hvis jeg var gået forbi det der, jeg har aldrig sådan, så, kun fordi jeg besøgte på Google. Ja. Ja. Så ja, vi var i London. Kæmpe det var succes. Det var fint. Altså der var okay vejr. Det var rent faktisk 12 grader. Ja. Hvor i Danmark var der 4. Men ja, det var meget lige til. Ja. Sådan, det var super nemt. Vi kom derover, vi mødte 2 Arsenal-fans. Eller vi mødte en del Arsenal-fans, men vi var heldige at møde René Nien. God gammel Lars, ja. Som er bestyrelsesformand i Arsenal, Aalborgs fanklub, som havde taget den her tur mange gange. Så han hookede os lige op, det var derinde, med 4 billetter til den der fra Stansted ind til Liverpool Street Station. Så vi endte med at komme af med 22 pund per person i stedet for 36. Ja, du får åbenbart rabat, hvis du er 3 eller mere eller sådan noget. Ja, 4. Ja. Så vi var 4, der købte. Wow, og det var så samtidig med, at vi alle lige havde fået en opdatering til MobilePay. Så vi stod bare i sådan 20 minutter og sådan skulle forsikre os om, at vi ikke skamte ham. Fordi der var en opdatering, så vi skulle stå og vente med at betale, og han skulle nå videre og sådan noget. Men så endte vi så med at rende ind i ham i toget også. Så dem chillede vi lidt med. Ja, sådan en god snak. Jeg synes, det er sgu lidt charmerende sådan at møde lidt ældre fans, og så sådan snakke med dem omkring det hele. Ja. Fordi det er sådan, når jeg snakker om sådan fucking Saliba, The Goat og alt muligt fisk der, så hører man dem sådan, åh, Saliba. Altså, han er jo sindssyg. det er bare lidt andet, ikke? Altså, der var lidt charme over det. Ja. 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 Og han kom jo med en genial... Det er sådan, I skal tjene penge. Nu har jeg lige en taktik her. Okay. Til folk, der mangler penge derude. Den er faktisk meget vigtig. Tilbage i 2011 eller sådan noget, så havde han en af hans venner, der gik igennem en skilsmisse. Oh, ja. Så købte han. Så han var desperat for penge. Så han solgte bare, og han var tilfældigvis en af Danmarks største trøjesamlere. Så han skulle bare af med alt muligt. Mm-hmm. Så han satte en match-worn Angri-trøje fra hans comeback i Arsenal. Ikke i elitekampen, men jeg tror, det var Sunderland-kampen, hvor han faktisk har scoret. Den satte han til salg for, uden at sige beløb, basically i hvert fald 70% billigere end det, den oprindeligt gik for. Mm. Så ham der, Lars der, han har en match-worn Angri-trøje for
ikke ret mange penge kontra hvad den egentlig var værd. Okay. Så I skal bare kende folk, der går igennem en skilsmisse, der mangler penge. Så køb ting af dem, fordi de er desperat nok til at sælge det til meget undercut. Så sælge det til mere. Bang. Det hvordan finder vi så en er der en Facebook-gruppe for sådan nogen? Det tænker jeg. Okay. Altså for trøjer selv? Nej, men for folk, der er tæt på en skilsmisse. Ja. Der er sikkert en eller anden skilsmissegruppe på Facebook. Hvad man så den er lige skaffet lidt. Ja. Det er taktikken. Det kigger vi videre ind i. I bruger den bare. Den er god. Ja. Ja. Kigger de lige på. Jeg ved ikke hvad. Vi tog ind til kampen. Vi tog kampen, og vi tog hjem igen. Ja. Fik Nandos. Det er bare fordi alt det vi snakker om her, det har vi set i bloggen. Ja. Men jeg forstår ikke. I tager bare jeres kamera med ind på Emirates, eller hvad? Ja. Fordi at jeg var jo i London. Det er stadig det eneste stadion, jeg har været på i. Som ikke er i Danmark. Og min kammerat der, han er jo på stadion mange gange i løbet af et år. Og han sagde, at man ikke måtte have kamera med derinde. Det var derfor, jeg kun filmede med min telefon, da jeg var derinde. Men var det ikke stadion tour? Tour? Nej. Eller, nej, hvad, du har været andet til en fodboldkamp? Ja, bro. Okay. Brighton, 1-2. 1-2. Brighton, altså hvilken sæson? 2 år siden. Nå. Er det den, hvor vi tjokker til 4? Ja. Shit. Nå, jamen, det var fordi jeg skulle til at sige med stadiontur sådan, så det er jo netop de står måske lidt mere specifikt der. Ja. Jeg har altid måttet tage kamera med ind. Nå, det altid. Kommer måske sådan på kamera. Var det så stort et han havde? Eller? Ja, det var mig der skulle have kamera med. Nå, det var så G7X? Ja. Nå. Men du har vel ikke taget det med at blive afvist? Nej, okay. Men fordi jeg spurgte ham hjemmefra om jeg måtte filme på stadion, så siger han jeg tror ikke du må have kamera med ind. Så var jeg sådan, så må jeg jo filme med telefonen. Okay. Ja. Hvis du bare har haft det sådan i lommen, så ligner du bare en mobil og de. Nå, så du gør det mod reglerne, er det? Sikkert. Ja, jeg vil sige, jeg står med den i hånden. Så spørger ham, han spurgte, hvad det var. Så flippede jeg den. Camera? Okay. Det gjorde heller ikke den store forskel. Det var bare sådan, nå, jamen det troede jeg ikke, man. Okay. Det fik han det til at lyde som om, at man ikke måtte over, så det har jeg jo bare tænkt de sidste 2 år. Ja, jeg vil sige, det gør en stor forskel på mig, hvis det er. Ja. Det er jo faktisk påskeferien her, der kommer om 2 uger, hvor vi skal over til Major. Jeg tror da, det var der, vi var afsted for 2 år siden. Hyggeligt. Men hvad det hedder, altså det er jo også fucking dedikation. Dem vi sad ved siden af, de havde kræfter med at tage mikrofon og alt muligt fisk med. Og sad med det. Ja, de så så heller ikke. Som vlogger. Ja, de så ikke. De så heller ikke kampen. De lavede et donut review i 20 minutter. Hva? Ja. Jamen de var, jeg ved ikke om, jeg tror også de havde fået det, Just Eat, så det også var nogle influencer fra et eller andet sted fra. Ja, men altså dem vi sad rundt om, det var sådan total kritisk. Der var en anden, ja, det var en kvinde. Ikke at det sådan betyder at være vigtigt, at det er en kvinde, men en kvindelig figur, som har kønnet kvind, og som simpelthen, hun kom i what? 27. minut, og var sådan, nå, hallo, og alt muligt. Så står de sådan i fucking 10 minutter, og ikke kan finde ud af, hvor de vil sidde, om de vil sidde her, eller om de vil sidde her. Så de kan ikke finde ud af, altså, hvilket sæde skal jeg sidde ved. Så sidder jeg endelig, så går de i 43 minutter ud til pause selvfølgelig. Mm. Ja, nok hvis man skal på toilet, måske, eller andet, I don't know. Og så i 77 minutter, der var hun sådan, åh, guys, it has been great, but see you later. Så hun kom i 27 minutter og tog afsted i 77 minutter. Mega fedt, at der er sådan nogen, der får billetter, ikke? Ja. Men det her, det var Just Eat ansatte. Jamen, det er jo nemlig sådan der pisser mig af, ja. At du har bare så mange Arsenal-fans rundt i verden, der vil give deres højre arm for det. Så har du sådan, jeg siger ikke mere. Men er der endda ekstra tid? Altså sådan, ej, hvor er det skørt. Men også bare, folk, jeg har faktisk ikke engang tænkt over det, men folk, de sådan kommenterede på min vlog, med folk sådan, i forhold til vores jubel, at folk bagved nærmest ikke har jublet. Ja. Oh, der. Det har jeg heller ikke lagt mærke til. Men det er vel heller ikke sikkert, at de var Arsenal-fans, eller hvad? Nej, men vi sidder blandt Arsenal-fans. Okay, fair nok. Og så videre. Så man skulle bare tro, altså, når man tænker på, hvor meget folk vil gøre for at få en billet, og så se folk, der nærmest ikke har lyst til at være der. Altså de der Just Eat-folk der, bevares tak for billetterne, men de andre, der var der, de så ikke fodbold. Nej. De sad bare og snakkede. De havde deres tasker med Just Eat, og det var sådan, det var som om, at det bare var deres lille break, for de havde fået fri fra arbejde. Skal vi lige mødes og snakke lidt? Lad os tage på Emirates. Ah, det er lidt skørt. Det var lidt for mig. Det var sgu job i Just Eat. Det var helvede, der var den sgu da lige der. Pizza udbringer. Ja, jeg tror ikke, du får noget for det der. Du skal bare være voldbud. Du skal være lidt højere op i. Vi har ikke vold i min by. Nå, ja, okay. Du skal bare bestille til sig selv. Ja. Der har sådan været 2 pizzerier eller sådan noget. Ja. 1 pizzeria, hvad mener du? Hvad fanden skulle vi bruge 2 pizzerier til i Rysling? Det kan da godt være, der er sådan lige lidt rivalisering og sådan noget. Nej. Ikke der stadig en spar? Ja, ja. Spar dagligbrugsen. Der er rivalisering. Det vil jeg sige. Præcis. Det vil jeg sige. Ja, okay. Jeg kendte en gang, der bor i Rysling, så jeg har været der mange gange. Den der spar, der jeg gør. Den hitter altså bare lige different. Pissedyr. Ja, lige præcis. Den er sat med dyr. Jeg har været der en gang, det skal aldrig. Det er helt skørt. Jamen, for satan. Ja. Men jeg vil kort sige, jeg har ikke lavet en skid andet. Jeg har fucking Among Us, CS, streamet, optaget. Bang. Bang. Du var ikke til fodboldkamp?
Eller det skal jeg var også til en fodboldkamp. Jeg var også til en fodboldkamp. Det er fuldstændig korrekt. Ja. Og der kommer også ind på noget helt andet med fodboldkamp, som er sygt nederen i forhold til min mobil. Oh, mobil simpelthen. Ja. Okay. Ja. Nå, hvilken teaser? Ja, ja, kæmpe teaser. Jeg kan ikke supplere så meget, så det er lige før vi net bare skal hoppe ind til kampen, fordi jeg ved sgu ikke heller ikke, hvad jeg har lavet i ugen. Jeg skal pisse rimelig meget. Det var det, jeg sagde. Ja. Ja, ja, det gør jeg 8-10 gange i dag. Det er meget hyggeligt. Ellers, ikke lavet store. Ja. Prøv lige en lille smule YouTube, så kigger man ind på visninger og tænker, det kan ikke rigtig betale sig. Nej, det forstår jeg. Men ellers, jo, så fik jeg fik streamet den her weekend, fordi jeg havde mulighed for at for første gang nogensinde at give en spiller væk. Jeg ved ikke, hvorfor EA først gør det nu, men jeg synes, det var fedt. Og så samtidig så skal jeg lave noget mere arbejde med Just Eat, hvor jeg kan give Champions League finalebillerne væk. Så wow. Ej, ja, meget, meget fra 0 til 100. That's lige pludselig crazy. På Twitchen. Så det kan være, der kan komme lidt liv derinde. Det skal vi vist lige snakke lidt om senere. Jeg tænker også, altså, hvordan giver væk sådan... Skal du ind og se Champions League finalen? Det tror jeg. Jeg lyder ikke engang sådan helt vildt. Sådan, ja, det tror jeg. Jeg er ikke... Jeg skal sidde sammen med de andre Just Eat og sidde. Ja. Jeg er ret sikker. Okay, nu kommer jeg til at sige noget, ja. Right, som det skal... Det lyder lidt arrogant. Okay. Men jeg skal jo spille min kort rigtigt. Fordi jeg var afsted med PlayStation sidste år, og der var jeg inde og spille på banen dagen efter. Og det har PlayStation gjort 2 år i streg. Mm. Så hvis jeg kan komme afsted med PlayStation og spille på banen dagen efter, vil jeg hellere det, end afsted med Just Eat. Er det ikke lige meget? Vil du ikke bare gerne være der? Nej, jeg vil gerne spille på Wembley. Der er røg billetten. Jeg kan godt høre, det lyder lidt arrogant, fordi der er røg billetten. Altså, nu er han der bare hele tiden. Han er der bare til hver, James. Ja. Ja. Ej, jeg vil bare gerne til Wembley lige meget hvad. Men det tror jeg også, jeg kommer. Hvis den første, der stikker en Champions League-finale-billet ud til mig, jeg griber. Ja, ja, for satan. Fuck, ligeglad. Jeg du sagde mig, der bare var en 10% sandsynlighed for, at jeg skulle. Jeg siger, fuck, jeg så går. Men hvad nu, du havde endnu større chance også lige for at spille på stadion? Jeg har oddset meget, men det der odds, det tager jeg ikke. Præcis, jeg har ikke sådan the name til at tage sådan nogle chancer der. Til at sige, jeg tror ikke, det er ikke nogen muligheder, vi andre, vi render rundt med, som du har. Så det er nemlig det, hvis jeg har en mulighed, så ja, jeg tager den. Jeg kunne jo også have kommet med. Det går i JK. Sidste år? Nej, jo. JK FIFA Cup. Er det rigtigt? Det kunne du. Du skulle bare vinde. Han chokede dig. For helvede. Kunne vi vinde? Ja, jeg ved ikke engang, hvem der har vundet der i Manchester. Ved du det? Nej. Skulle de spille i Manchester? Ja, næste leg var i Manchester. Det var sådan hele verden, der skulle samles der. Nå, så var der kun én. Nå, okay. Jeg troede faktisk, det var ham vinderen af den nordiske, der fik. Nej, han fik bare en finaleplads til Manchester og sådan noget. Men vi er enige om, det var ham der, Andreas, ikke? Fra Norge. Jo. Ja, og han har lige kvalificeret sig til EM også, som top 8 i Europa. Så han har spillet før. Det er ikke sikkert, at jeg havde vundet over ham heller. Nej, fair. Man ved aldrig. Man ved aldrig. Hold da kæft, mand. Men det er godt dækker for professionelle, kan man sige. Selvfølgelig. Det var i hvert fald det, vi sagde i vores reklamation. Ja, lige præcis. Det fik vi i hvert fald at vide. Ja. That was a lie. Tydeligvis. Men ja, vi var til kamp fredag. Vi skulle spille med et U19-hold. Ja. Og jeg fik en besked fra Brian torsdag. Kan du hive din ven med? For jeg havde prøvet lidt ugen inden, og egentlig også ugen inden det. Og det var Tobias Møller, som jo flyttede til Odense. Bro, tror de er venner. Ja, det er lidt skidt. Men han flyttede til Odense for et par måneder siden. Jeg kan ikke huske, hvornår. Og havde egentlig sagt, at han gerne vil spille fodbold og sådan noget. Men han vil gerne lidt mere seriøst, at det skal træne og sådan noget. Men vi har også begyndt at træne. Så jeg tænkte, okay, nu flytter jeg lidt. Ligger lige Birken ind i puljen, hvis han har lyst. Og trods alt bare en træningskamp. Det kan alle jo spille, hvis det frister selvfølgelig. Kras? Nej, jeg har mit sæsonkort. Kras, kan vi ikke lave på et tidspunkt et vedmål med et eller andet, der gør, at du på et tidspunkt skulle spille en træningskamp, hvis du tabte et vedmål? Du var sådan, et eller andet, du ved. Ja, det gør jeg også. Fodbold prediction, eller sådan noget lignende, hvor man gør et eller andet. Møns og Krause på toppen. Fucking hell. Shit, no thanks. Og JK lige bag ved dem i et 3-5-2-system. Ja, Brian kører 4-2-3. Jamen, så må jeg jo være træner til den kamp. Jeg er ikke uenig. No. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver sådan lidt ligesom Circus Illuminate. Det er sådan, den hænger altid i luften. Jamen. Det er aldrig rigtigt. JK og Minecraft. Ja, faktisk. Ja. Perfekt eksempel. Den er god. Ja, men vi møder op, og vi kommer ud, og det er kunstgræs først og fremmest. Så det er jo fint. Man kan rent faktisk tæmme bold, og den hopper ikke rundt. Mm-hmm. Det er koldt. Det kan du nok skrive under på. Ja, men... Men inden ikke så koldt. Det var fordi, det regnede lidt. Ja. Så, og det blæste lidt. Præcis. Men selve sådan vejret faktisk... Det temperaturerne var okay. Det var ikke forfærdeligt. Jeg bliver sygt overrasket, du stadig... Altså, du kommer bare til alle kampe nu lige pludselig. Det er sgu vildt. Det hygger os. Gjorde du ikke sidste år? Nej, det var sådan en eller to kampe ud, så i hele sidste sæson. Så vi kører sgu... Hvad er det, 4-4? Du er on a roll? Ja. Ej, hvis du gik selvfølgelig i pausen, så hvis I 3,5. Nå, den kamp, hvor jeg gik i pausen, var jeg jo stadigvæk til stede.
Jeg var bare gået op i kapseret. Dem for Just Eat var der næsten mere end dig. Fair. Det er det bare. Men de kunne også sidde ned, og det var bedre vejr. Og det var bedre fodbold, end det I præsterede. Det vil jeg ikke. Det skal jeg ikke udtale mig om. Men, men nej, vi kommer ud, og vi kan bare se, der står bare, der står der 16 kejler ude på banen. Ja. Og vi sådan... Var det holdkammeraten, eller hvad? Nej, det var de andre. No. Så vi tænker, okay, den her warm-up, den bliver next level. Bro, og vi kommer godt, ikke? Og vi ser os bare Morus U19, og vi kigger altså bare på hinanden. Fuck, de bliver kørt over ja. Den her kamp. Det så så altså, professionelt ud, men sådan, altså, ja, de er lige virkelig nogen, der kigger op i det. Ja, ja. Det, og vi tænkte også bare, huha, det bliver en lang kamp, ja. Og Tobi, han kommer til at have sit liv, og alt det der. Men kampen fungerede faktisk okay for vores fordel. Mm. Altså, sådan, det var lidt meget frem og tilbage, men vi kunne spille med, trods alt, og hæve 2-2. Efter at have været foran 2-0, så gør den lidt mere ondt, selvfølgelig. Ja, foran 1-0 til pausen, og så kommer vi på 2-0 kort efter pausen. Ja. Og så er de været med kvarter igen, eller sådan noget, skruer de til 2. Ja, det er ret sent, de reducerer. 2-1, ja. Og så udligner de med 5 minutter igen. Og der er det sådan lidt, der skal den bare 2-2. Ja. Så skal ja. Den bare forsvare sig ja. Hjem. Men det var sjovt at spille. Altså sådan det der med, som du nok også kunne genkende til, bare bolden, der bare ligger på jorden. Ja, altså det er jo derfor jeg godt kan lide at spille kunst. Jeg ved sådan når det gælder glidende og når man bliver fældet, ja, så er det ikke så sjovt. Men jeg kan godt lide kunst, fordi at alle andre danske seriebaner kan du ikke tæmme en bold eller aflevere en bold eller noget lignende. Og faktisk bare få lidt spilkørende, synes jeg. Nej. Så jeg synes det er ret at spille kunst. Ja. Ja. Jamen, der er jo ikke så meget mere at sige om. Nej, vi løb. Den gang undtagen, at jeg fik brugt al min energi i første halvleg, og det fortrød jeg godt nok. Jeg løb rundt som en eller anden lazy bitch derinde. Du var meget gæst. Jeg kunne simpelthen ikke få noget til at fungere, fordi at i første halvleg, så spiller jeg med Andreas for første gang op på midtbanen, så tænker jeg helt sikkert. Mm. Men sådan, jeg er vant til, at vi spiller sådan noget struktureret pis, hvor altså, han står i venstre side, jeg står i højre side, ikke? Ja. Og Andreas, han er lidt mere den der sådan, basically fucking fri rolle. Mm. Men han var nogle gange på højre kant, og nogle gange var han venstre kant, og nogle gange var han fucking streng. Og det gjorde mig forvirret. Og de løber fire af den 19-årige tryhard gutter derinde ja. På midten, som jeg skulle løbe rundt og tosse rundt med. Det kunne min fitness ikke lige holde til. Ej, de var i ret god form, dem der, ja. Kunne man godt se. Ja, de havde løbet før. Ja. Det havde de. De var i fremragende form. Hvis de bare havde lidt sådan, de havde spilforståelse, det er ikke det, men hvis de netop havde fokuseret os bare mere på sådan... og blive klogere, hvor de sådan skulle rykke mod, ja. Så smadrede de her 6-0. Ja, fordi de kørte jo bare på langskud all over, og ja, de røg jo bare til månen hele tiden, ja. I stedet for lige at kigge op og spille den bredt, og køre noget 1-2 eller sådan noget. Ja. Men vi udnyttede trods alt vores chancer til en vis grad. Det var ikke fordi, at deres målmand havde ret meget at se til. Nej. Men der er også nogle chancer, vi skal score på. Det er der godt nok. Der er altså en håndfuld lind. Specielt lige single out. Han spiller en god kamp, men det er det værste hele, men der er fandme, der er mange gange, man tænker, det er bare ikke det maksimale i fodet, det der overhovedet. Nej, og Silas, den der til at starte med også, hvor den er stor. Hvor han så ikke får afsluttet, hvor jeg sådan, fuck, der skal du afslutte første gang. Ja, enig. Det er, og så er det godt, man har Tobi med. Det er det. Jeg tror ikke, der er nogen tvivl. Hvis han var i virkeligheden, vil han være den bedste afslutter. Fordi det er eddermame et godt mål, han godt hakker ind. Han angriber. Ja, han spiller venstre kant. Vi kunne godt bruge en angriber. Ja, ja, jeg tror ikke, han gider dernede. Så må du ud og fløje lidt med ham, Mække. Siger bare, god træning. Ja. Godt hold. Ja. Ja. God bajer. Bevares. Det har vi også, vil jeg sige. Det har vi ikke også. Og vi har gode vibes. Gode vibes. Hvis I har så god træning, hvorfor er der så ingen gang, der skal træning i dag? Fordi jeg ikke bor i Odense. Jeg har ikke gået siden fredag. Hvad så ønsker længere derovre? Ja, og rigtigt, siden fredags kamp, der har jeg haltet, og jeg kan stadig ikke gå. Så min gåtur er meget, meget hård, PT. Jeg er helt død i min læg. Desværre. Ja. Men jeg tror, det virker til Tobi trods alt hyggede sig. Det synes jeg også, det virker til 100%. Ja, han tager også til os efter, så han kunne godt lide vores hold. Ja, altså at det gav gode vibes. Og også fordi, at vi sælger det meget med, at vores hold er et ultimativt sådan seriehold. Men når kampen går i gang, så er det stadig 100% tryhard, og det er seriøst, og der er ikke nogen, der gider tabe. Mm. Og det kom meget bag på ham, fordi det var faktisk et altså generelt højt niveau, og ikke mange, der spillede en dårlig kamp. Nej. Så det tror jeg overraskede ham lidt, men jeg aner ikke, om han kommer til at starte. Nej. Det, du må lige sende ham en PB. Ja. Han skal have nogle muligheder på hænderne. Ja, men det er fair nok, men han har allerede en håndfuld, så vidt jeg kan forstå. Ja, det er rigtigt. Han har på muligheder. Ja. Ja, chancen for, at han gider dernede, så det er nok. Ah, men det kunne være fedt. Jeg synes, det var en fed tilføjelse. Også bare i første halvleg, hvor han startede ude på bænken. Altså, så han også bare snakket med folk, og virkelig så han hyggede sig. Det var ikke sådan, han bare sad i et hjørne og bare følte sådan lidt, han spildte sin tid. Det virkede til, at han synes, det var fedt at være der. Og så han selvfølgelig også
Bare han virkede til at have god spilforståelse. Det jeg elskede ved Toby, det var hver eneste gang han fik bolden. Først han gør det, kigger op. Jeg kigger fremad. Ja. Scanner. Er der en, jeg kan slå en lang bold til eller sådan noget? Hvis der ikke var, så lå han bare være med at tage chancen. Så driblede han bare i stedet for. Det var altid altså fremad og det rigtige valg. Ja. Og uselvisk. Og det synes jeg var pissefedt, for det mangler I virkelig. Jamen, noget af på det hold. Og især også fordi vi mangler jo faktisk en kantspiller eller angriber for den sags skyld til når Lind for eksempel skal afsted og ikke skal spille. Ja. Og så har han bare den der gode spilforståelse. Altså det er jo faktisk et godt løb han ser af mig til sidst. Problemet er jo bare at jeg får 30 kramper på den sprint der. Ja. Og så når jeg lige præcis ikke frem til bolden, og så går de op og scorer på den. Ja. Det var lidt Ja, det var selvfølgelig lidt uheldigt. Var det faktisk din skyld i indkastet eller i indkastet? Altså okay. Så vi har frispark på vores egen bane og folk de går lidt rundt og snorker. Men det er sådan en af de sidste minutter. Og jeg tænker sådan, ved du hvad, nu tager jeg det her lange løb ned mod hjørnefladet, fordi så kan vi få bolden skubbet, fordi vi har virkelig været presset i den situation. Så jeg løber lige gennem alle hullerne, og Toby ser den. Bolden bliver bare lige lidt for lang, så keeper når ud og tager den og clear den. Og så, du ved, så mangler jeg jo selvfølgelig tilbage på banen. Så kom du ikke hjem igen. Og så plukker de kraft ned med en halv volley ind, eller et eller andet sådan. Low står faktisk også en god kamp. Ja, det gør han. Han har nogle gode redninger. Ja. Så ja, det var min skyld alt. Ja, 100%. Så er alt som det plejer. Ja, men jeg fik min YouTube highlights. Jeg fik lidt tunneller og sådan lidt. Det var fint. Præcis. Ja, det er rigtigt det. Nok om det. Ja, jeg aner ikke, om han kommer til at starte, men han ville nemlig ellers passe fint ind. Fordi jeg tror også, det jeg var lidt spændt på, det er, at det er vigtigt, generelt udvirkende, at man har i hvert fald har selvindsigt. Altså hvis man er ring, så får du det at vide, men du får det at vide med smil på læben. Og du kører ikke bare ego hele tiden, for så får du at vide, du skal spille bolden, og så bliver ved, så bliver folk sure, og så kan de faktisk bare ikke lide dig. Nej. Og du skal løbe retur. Altså, du skal spille, som om det er et hold. Ja. Hvor jeg godt kunne få noget vibe af, hvor han spillede før, over på det der sjællandske halløj, Basim FC der. At det er lidt hver mand for sig selv til tider. Mm. At det handler lidt om, hvem der kan lave det fedeste mål, eller den fedeste step over, eller sådan noget andet. Ja. Så der, jeg synes, han passede fint ind. Han løb retur, når det var nødvendigt. Han havde også en ego, så han ikke fordi han skulle lave så meget defensivt. Men han fik en bas. Hvilket går ud over mig, åbenbart. Ja, det synes jeg er fint. Jeg fik glemt ting. Det er også fair nok. Jeg glemmer støvler noget. Jeg fik debutscoring, fordi jeg havde ham med til kamp. Og så fik vi, jeg tror også du gjorde, fik bøde efter kamp for at tage billeder med folk. Fordi modstanderholdet skulle tage billeder med os. Er det blevet en ny... Den ligger under andet. Okay. Ja. Det var også bare helt skørt, fordi det er vitterligt modstanderholdet, der kan også sådan, åh, vi gerne nogle billeder. Hvad fanden skal I så gøre? Nej, gutter, det går i bødekassen. Det kan vi sgu ikke. Ja. Altså... Ja, det er kritisk. Alle synes jeg også er kritisk. Det synes jeg er sjovt. Det var åbenbart, det blev indført nærmest lige efter jeg startede. Jeg tror, jeg havde spillet en eller to kampe, så fik jeg bøde for det. Jeg tænkte, hvad fanden? Ja, men de har set, der er en moneymaking machine lige der. Det forstår jeg ikke. Mine holdkammerater, de elsker, når det sker. Altså, Det gør vores også, fordi de ved, at de går i bødekassen. Ja. Nå. Mm. Ja. Alt det, der er godt ved Birkene, det gør de netop til ondt at putte i bødekassen. Ja. Præcis. What? Det er lige før, hvis du scorer et hat-trick, så får du sikkert også en bøde. Nå, men jeg kan godt lide JK i går. Han spurgte, om der var plads til ham i Birkene, eller i Ryslinge, så der fik han selvfølgelig et pænt ja. Hvad var det, jeg spurgte for? Det kan jeg faktisk ikke. Der var en eller anden grund til, at jeg spurgte. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Du var gerne væk. Nej, det var et eller andet joke-agtigt. Okay. Men hvad fanden var det, du sagde egentlig? Ja, det kan jeg heller ikke huske. Nu får du bare til at lyde, som om jeg ikke gider være i Birkene. Ja, det er faktisk lidt dårligt. Det skal jeg nok sige videre. Der må være bøde for det der. Ja, der må faktisk være bøde. Og spørg her andre klubber, om der er plads. Går det er okay, når det er en bedre klub, altså. Spiller du i Horsens, så er det også okay at spørge OB, hey. Mangler en. Du skulle også langt ned for at finde en klub, hvor du kunne se OB og den der. Jeg sad også og ledte rigtig meget. Så må du lige ned i bunden af første division. Nedrykningsspillet i første division. Yes. Nej, de ligger vel i den nordre halvdel første division, gør det ikke? Nej. Gør det ikke? De ligger tredje sidst. Nå, jeg havde bare forstået det som, at det var de jyske hold, der lå øverst, og de sjællandske hold, der lå nederst. Nej, det tror jeg sgu ikke. Nå, det kan vi komme ind på senere. Jeg tror bare, at generelt, der er mange flere jyske hold, er der ikke? Generelt jo, selvfølgelig. Ej, oh shit, ja. Det er der nok, ja. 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 Vi ved faktisk ikke, om vi har kamp i weekenden. Nej, det ved vi ikke endnu. Nej. Fordi den blev jo aflyst. Altså, alle vores kampe bliver faktisk bare aflyst. Ja, same. Ja. Så det er lidt nedtur. Så er det. Ja. En ting, der også er nedtur. Ja. Kraus liv. Hvad har du lavet uden Kraus? Ja, det er faktisk rigtig godt, du siger det, Matt. Det er perfekt segue til det første, jeg skal fortælle om. Og det er faktisk ikke en joke eller noget. Det har været sådan en rigtig trist nyhed. Så godt, det er ikke min skyld, det er ikke min skyld. Godt lagt op, Matt. Det er ikke min skyld, det er ikke min skyld. Men, det er lidt din skyld. Hvorfor? Det er det bare. Lidt en trist nyhed. Ej, ikke gør det trist også. Okay, hvad er det heller ikke? For helvede, altså. Hvad er det heller ikke? Hvad er det heller ikke? Men i fredags skete der simpelthen det, at min forældres kat, som sjovt nok også var der, dengang jeg boede hjemme, den desværre døde. Det er da totalt trist. Det er mega trist. Jamen, så skulle du heller ikke tale det ned. Om det er okay, det er fordi, det fik også lyde som om, at det var sådan en person, der
død eller sådan noget. Det er basically det er et familiemedlem. Det er et familiemedlem. Ja, det var også hårdt. Det er fordi hun rent pludselig til mig sådan tidligere morgen fredag sådan, om jeg kunne køre hende, fordi deres kat Mickey havde fået en akut tid ved dyrlægen. Og sådan, okay, shit, kører afsted. Altså, hvor gammel er den? Eller hvad? Eller, ja, men det er okay. Så, det, jeg kan ikke huske præcis, for det var en tilløberkat, men... En hvad? Tilløber. Oh, hvad fanden betyder det? Sådan, du ved, vi fandt den sådan, på gaden, og der var ikke nogen, der ville kende svitten. Så tog vi den bare ind. Jeg var skudt på 16, eller sådan noget. Det var selvfølgelig godt op i årene, og havde lidt langt liv og sådan noget der, men ja, vi var til dyrlægen med den, og dyrlægen var sådan meget direkte og sagde bare, det ser ikke godt ud, det her. Så vi kunne... Min mor fik valget med at bruge omkring 8.000 kroner eller sådan noget i den stil, på at få taget en masse røntgenbilleder og lave nogle blodprøver og scanninger og så videre. Og så måske få at vide på baggrund af det, at vi kan ikke gøre noget. Mm. Altså, det var sådan lidt, vi kunne betale en masse penge for at få undersøgt. Eller man kunne sige, altså, ja, skulle man så måske bare... Spare, hvor man kan. Lad ham få fred. Ja, lige præcis. Ja. Hvilket er fuldstændig sindssygt, fordi han får jo så en injection, så han sover stille ind. 2200, skulle hun af med. Det er så vanvittigt meget, at han lige stået og grædt, og bare set en kat, man har haft i ja, nærmest 16 år, han var killing, der fik ham. Og så bare få at vide, ja, du skal lave med 2.000. 2.200, tak. Det er sgu dyrt. Det er så sindssygt at tænke på. Så ja, men på den anden side, man tager, man er ikke lige hjemme og selv, og med en hammer i hovedet eller sådan noget. Mindre, man, hvis man ikke har penge, nemlig, ja, nu, jeg siger bare, det havde jeg gjort. Ja, præcis. Det, der kan du se. Men Krause, når et lys slukkes, så tændes et nyt jo. Ja. Er hun, din mor, skal hun have nogle nye katte om 12 uger? Hun, nå, oh, ja, selvfølgelig, det er sgu da rigtigt. Du har, ja. Og vi opdrager dem altså godt. Jamen, det er faktisk ærgerligt, ja, Rikke, fordi hun har allerede fået en ny katte. Ah, ja, okay. Ja. Okay, hun nåede engang at sørge jo. What? Nej, præcis. Hun kunne bare mærke på sig selv, at det blev hun fucking deprimeret over, så allerede i søndags, det er 2 dage siden. Holy moly. Så var der allerede en ny katte. Betalte for den? Begges var gratis. Jamen, hun var ude på det. Og hvis der var en returbillet? Mm. Ja, selvfølgelig. Åh, man kunne få... 30 dages retur. Hun har kvitteringen, ja, selvfølgelig. Ja. Well, altså, det var ude fra et katte, altså et ja, hvad fanden hedder det, internat ja. Ja, hvor hun var ude og hente en lille sød killing. Så oprigtigt no joke, hvis jeg havde vidst det, ja, inden da, altså, så tror jeg sagtens, man kan være der to, kunne have ventet. Ja, der er der to. Eller, fire. Ja, jeg prøver bare lidt sådan den der vibe, sådan den der meme, sådan, oh no, anyway. Ja, true. Ja, men det gik sgu meget sammen. Men jeg kan godt forstå hende. Hun skulle... Det er en ting, der er under netop ved min mor, det er, at vi havde Pepper i fucking 15-16 år. Ja, hun gad ikke have en ny. Og hun var bare committed til, at jeg skal ikke have en hund. Det forstår intet af. Det forstår jeg da. Nej. Især ikke, fordi hun bor selv. Ja, så er det ikke noget mening. Ja. Wow. Ja. Er det er egentlig også lidt... Det kan være, hun bare havde den i alle 15 år. Det kan være. Ventede på dens downfall. Men det har ikke noget at gøre med, at hun ikke vil blive attached til den nye hund. Det er også svært med hunden i forhold til katte. Jeg føler, det er en anden ting. Ja, fordi hunden, der bliver man alligevel lidt ekstra. Lidt mere ansvar. Ja, præcis. Ja. Men så, der er så kommet en ny kat i huset. Det var fandme... Hvorfor griner du? Jeg går så bare derovre som det største kattemenneske nogensinde. Så. What the fuck, det er min. Yeah. Men jeg kan godt følge dem. Det er jeg har aldrig fundet, jeg er 100% kattemenneske. Ja, men jeg er også enig. Jeg tror også, den er god nok. Ja. Det er jo det der med, at katte kan jo godt leve selv. De er jo fucking basically et hamster. Ej, det er det ikke. Oh, ja, og hunden, der skal du altid tage dem i poterne og føre dem fremad. Nej, jeg mener, katte kan jo selv gå ud, og så måske bliver det kørt ned, whatever, så får vi ny græs, eller et eller andet sådan. Altså, det kan man ikke lige med hunden. Nej, I get what you mean. De kan passe sig selv. Du er syg nok, Matt. Jamen, de kan passe sig selv, det vil jeg sige, det er big up. Altså, en golden retriever, den går i panik, hvis jeg er væk i en time. Jeg har også haft begge dele, og det er 100%, at hundene, dem committer man sig lidt mere til. Ja, ja. Så, men ja. Sådan det, så det var lidt trist. Ja. Starter fredag nu med det. Men så var det godt, der var noget at grine af om lørdagen. Der fik jeg troede, det var vores fodboldkamp, du mente. Ja, nej, det var faktisk også, det var bare også det primære. Ja. Det var da ikke så slemt. Jeg håber, I lige kunne give en sejr. Vi spillede godt. Ja, jeg sagde også, altså jeg synes, I var vanvittigt gode. Det var en af de bedste kampe, jeg har set jer spille. Jeg tror, Matt lavede 13 tunneller. Det var virkelig Matt Cookies inde på banen, og der var mål fra dig og Toby, og jeg ved ikke hvad. Jeg kunne ikke engang nå at skænge i tanke, om jeg overhovedet spillede godt eller dårligt, og bare døde. Ja, det forstår jeg skat. Ja. Det var så hårdt ud til sidst. Mine ben, de var tunge. Ja. Det var det fandme de færreste fra jeres hold, der kunne løbe til sidst, det var altså lige sige. Ja, der var jeg dead. Ja, det var ren overlevelse. Ja, det er fair. Ja. Nej, men det jeg kunne grine af, det var lørdag. Det var vanvittigt fedt. Jeg fik indfået min fødselsdagsgave, vi skulle også få Jakob Tårnhøj. Det rigtige, ja. Hans nye one-man-show, og jeg elsker bare sige det, som det er. Jeg fucking elsker Jakob Tårnhøj. Han er klart en af mine yndlings, sådan lige nuværende
komiker, ikke at jeg ser så mange andre, men hans humor er bare fantastisk. Den er bare så meget mig, sådan lidt akavet, man er sådan lidt skør, siger nogle mærkelige ting, og så elsker jeg bare, at han åbner sit, legit første line, åbner sit show med, og han er fra Odense, eller har boet på landstid, i hvert fald, kommer ind og siger sådan, ja, hej her, Odense, det er jo mega fedt, at være på hjemmebane. Det er jo ikke en fordel for alle. Nej, hvornår har de sidst vundet en hjemmekamp? Ikke i den sæson. Ikke i den her. Nej, det er sidste år. Vi skal tilbage til sidste sæson. Så det var fedt, så var stemningen ligesom lige sat. Sådan sat, ja. Ja, så var man så i gang. Men det var et fedt show. Og rigtig kan vi virkelig anbefale, at jeg skal 100% se det igen, når det udkommer, selvfølgelig, at man kan se det. Hvorhen, sådan noget. Kommer TV2 Play nok. Gang. Ja, det har vi sandsynligt. Det var fucking fedt. Og han er bare klasse. And the goat lige nu. Altså ikke all time. Der er jo ikke nogen diskussion. Hvad med the G, så. Okay, så Madison og hvad hedder det, Øgendahl, de kan konkurrere om goat. Ja, fair. Der er ikke nogen, der nærmer sig. Nej. Men sådan lige nu, ja. Lige nu er han klart den bedste. Okay, hvis der er en, der har et Wonderman show, så tårner du ved ind og se. Ja. No doubt. Okay. No doubt, 100%. Det var virkelig fedt. Det var bare et fedt, uden at gå for meget sådan, i detaljer omkring det, han havde basically fundet, at hans, jeg tror, hans Oliver eller andet, havde nedskrevet hans, altså i Tårnhøjs oldemors dagbog, eller sådan noget, hvor man bare kunne, så han kunne bare slå op hver dag helt tilbage, 30'erne, 40'erne, 50'erne, og så videre. Og så sidder han bare og gennemgår det. Eller ikke gennemgår det, men man finder nogle highlights derfra, og sådan noget, og laver en joke med. Det var fedt. Sådan helt unikt. Det lyder ret nemt. Begge, det kan være det, du skal tjene penge. Ja, men så ud og læse en dagbog. Hvor er det vildt, at han har bare fået foræret et one-man-show, af en anden har skrevet. Nogle af jer, der har en dagbog? Jeg har en kontaktbog fra skolen, hvis det er. Okay. Jeg har en Gamerman-kanal med mange private videoer, du nok kan se. Ja. Jeg snakker om mange ting. Det kører vi. Okay. Ja. Jeg er bare ikke sjov, så jeg tror ikke, jeg kan fremlægge sådan noget der. Nej, jeg tror, du giver lidt som sådan KLB og Bimse og sådan noget, hvor de ikke rigtig ved, de er sjov. Nå. Se lidt nogle ting, hvor andre griner, man sidder bare sådan. Ja, altså det er sådan, når du lige pludselig siger med i gamet, så hvor mange gange kan jeg rapportere ham, så forestiller jeg mig jo netop dig, der bare sidder 20 gange ja. Og bliver ved. Og jeg går, han kunne bare se det. Ja. Jeg hyggede mig meget med det. Ja. Jeg var sådan, er det bare playback der? Nej, han får sgu lige en rapport nu. Han gør det sgu igen. Man bøjer stedet gå. Hvad fanden vil ikke? Ja, fair. I love Kazakhstan. Ja. Jeg tænker også, at han er fra Kazakhstan. Så... Han hedder Kazakhstan. Han hedder Kazakhstan. I love Kazakhstan. Ja. Så ikke, hvad jeg skrev til ham på et tidspunkt. Det var meget lille på min skærm, vil jeg sige. At han var en fucking cheat, ligesom Vinukov. Der er sikkert ingen af der ved, hvem det er. Han gør. Jo, vandt på Champs-Élysées 2005, som den eneste nærmest nogensinde, der kørt fra feltet. Og han blev så taget for doping et par år senere. Ja, men det gjorde de alle sammen. Ja, ja. Og så blev han sportsdirektør i Astana. Ja. Så der skrev jeg bare lige, han var en fucking cheat ligesom ham. Sygt nok. Så skrev han noget til det? Nej, han svarede mig ikke. Det er det, der pisser mig. Ja. Hvis man ikke engang sådan lige kan have en lille dialog om det. Ja, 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 præcis. Han ignorerer dig bare. Ja, det ghoster mig. Ja. Og det var ligesom, jeg spillede en weekend league kamp. Hvor en under hele kampen, jeg smadrede ham sådan 700 eller sådan noget. Så han bare inviter mig til party under hele kampen. Jeg har sgu ikke tid til at svare nu. Jeg ligger med at tæve dig. Og så reducerer han sådan to gange, hvor han også bare fuld toxic udbesind. Så joiner efter kampen, bliver bare smidt ud af partiet efterfølgende. Ej, sindssygt. Sådan, wow. Det, hallo? Stå nu ved det for helvede. Stå nu ved det, ja. Ja, ja, ja. Dammit. Ja, fair. Vi kan springe videre til min søndag. Den har jeg jo også set frem til. For første gang den her sæson, skulle på stadion. Ja, en gang uden til, eller nogen gang uden til. Ja, en enkelt gang per sæson uden til. blev også hurtigt mindet om, hvorfor jeg ikke tager ud af det. Jeg hørte, de spillede okay. Jeg vil faktisk sige, ordentligt set, OB spiller en rigtig fin kamp. Men det vidner sig også bare fuldstændig et manglende niveau. Når OB kan spille en god kamp, og FCK kan spille en middelmådig kamp, og man taber 2-0. Yeah. Så er man sådan, okay, det er der klasseforskellen simpelthen bare er. Jeg synes, OB gjorde det rigtig, rigtig fint. Og det var fedt at være tilbage på Rigmønlisten. Spyden, stod sig med hele kampen, kom noget lidt, og så videre. Der var så også bare nogle lidt få highlights, jeg har valgt at single out derfra. Det første, det er, at da jeg skal ind, og skal til at skære min billet, ham der står lige foran mig, har sin wallet på sin telefon, der kan du få dit sæsonkort ind. Så han står og scanner, og den gider bare ikke at godtage den her QR-kode. Han står bare og scanner den 40 gange, indtil jeg kigger ned på hans telefon. No joke, my man prøver at scanne sit boarding pass. For jeg ser ned i bunden, der står sådan to tidspunkter, sådan 7.40, 11.15 eller sådan noget. Det er fuldstændig tydeligt, at det der, det var et eller andet fly, han skulle med på. Er han gammel, eller? Han har været en voksen mand, 40-50 plus i hvert fald, ja. Og jeg tror virkelig bare, det første der, jeg ser, jeg tænker, altså kigger du ikke ned og ser, at det er jo tydeligt,
et boarding bare, er du fucking dum, det var, ja. Så han struggled lidt med at komme ind, men det var fint nok. En anden ting, folk, der tager på stadion for at lave ølkast, jeg håber, I bliver kørt ned. Bare sådan pænt sagt, altså det er det pæneste, jeg kan sige om jer. Fuck, hvor er det irriterende, at SVK scorer, og så kan man bare mærke, det er bare altså begravet. Jeg synes, det havde været charme, da vi var inde til Belgien. Altså OB-fans kaster med øl, eller hvad? Ja. Da FCK scorer. Ja. Altså det er mærkeligt, fordi da Yusuf scorer mod Belgien. Der giver jeg sgu også, altså der er jeg sgu fucking ligeglad. Der fik jeg, altså jeg blev badet ind i øl. Jeg håber, du kan. Og det synes jeg, synes, det lyder virkelig dyrt. Ja, okay. Og kaste med sin øl. Jeg forstår det ikke. Jeg kan se med det. Men det var så også den varmeste dag på året den dag. Vi blev faktisk bare kølt ned af det. Ja, det er det, jeg skal gøre. Så skal bare åbne munden. Jeg synes bare, det er meget fint. Gratis. Ja, det er smart. Der kommer lige tyggegummi med på vej. Og lidt snus måske, eller sådan noget. Ja, lidt af hvert. Ej, men det var interessant. Men så det helt store, og jeg ved faktisk ikke, hvor meget I har hørt omkring det her, men der har været lidt kontroverser, fordi i starten af anden halvleg, så bliver der affyret romerlys fra Rikke Møller-Lissen-tribunen. Og det var ikke noget, der blev meldt ud eller noget, som helst sjovt nok, fordi det var lovligt. Men jeg havde hørt det, fordi ham, jeg var med derinde, kender en eller anden, der sidder i det rød, hvor man åbenbart fucking bestemmer noget. I don't fucking know. Så han havde lige gjort mig klar på, hey, der kommer lige romerlys her, hvis det ikke er noget for dig, så skal du måske lige passe på. Så legit, 30 sekunder inden anden halvleg starter, spillerne er så smart på vej ud på banen, så til at gå i gang, så kommer der bare 10-12 maskerede gutter ned, romerlys, stiller sig alle sammen ned på den, altså helt ned ved banden forrest, og står bare klar til, der bliver... Så skulle bare hakkes ned, eller hvad? Nej, men det var så i anden halvleg, der var det faktisk myrder. Nå. Der står dernede. Så det var lidt ærgerligt, at man ikke kunne fyre den fucking klamme polak ned. Men sådan det. det lød bare racistisk. Undskyld. Der var TikTok-klippet. Ja, præcis. Jamen, jeg fucking hedder Grabater. Og jeg elsker også bare, faktisk bare apropos Jakob Tornhøj, siger på et tidspunkt i et af sine shows, at ytringsfriheden, den går bare lidt længere på stadion. Det gør den. Fordi der står en lige bag mig, og den mand har ikke lavet andet end at bare svine FCK til. Hele kampen står også bare over sig. Til hvad for noget? Var det Brian? Det kunne sagtens have været. Ja, okay. Det ville ikke overraske mig. Men han er tydeligvis fuldstorpet og råber, åh, Grabater, man, skrid hjem til Østeuropa, din fucking cigøjner og sådan noget. Og Cornelius scorer jo til 2-0, så står han bare og råber, ej, gjorde han? Ja. Fuck, jeg havde Cornelius i prediction inden sæsonen til at lave 0 mål. Tæt på. Kom igen, Jackie. Kom igen. Men ja, scorer til 2-0, og han står også bare og råber, åh, Cornelius, man, prøv at spise lidt mindre, du er så fucking fed, mand, og alt muligt. Og, altså, han gætter ikke på, at det var sådan en med sixpack, der stod og råbte. Overhovedet ikke. Nej. Og det sjove er jo også bare, at den mand synger ikke med på en eneste af sangene, men ikke noget problem med at stå og svine. Man har sin prioritet. Klassisk. Ja. Det, men ja, netop, jeg tænker også bare, Cornelius er jo 20 gange bedre form, end den mand, sådan har været det, hele tiden. Det tænker jeg også, ja. Men ja, der kommer så nogle kontroverser med det romerlys der. Det er rigtig spændende cross, jeg skal pisse. Det er fair. Det der sker. Jeg skal også allerede pisse. Ej, nu er I fuldstændig sindssyge. Ja, fortæl. Det kunne være sjovt, hvis vi alle gik. Ja, så kan jeg podcasten for den. Jeg har hørt om det, men ja. Ja. Men. Åbenbart, så altså for det første sjovt nok, det er jo ulovligt at fyre med romerlys. Du generelt er alt pyro af bandlys på stadions. Men da de stiller sig ned og tænder i dem her, så begynder alle stewards, alle vagterne, at flyve afsted ind på tribunerne, og egentlig bare skubber alle de her gutter væk. Ja. Og de her gutter prøver ligesom at mixe lidt ind med alle de andre, eller os, der bare står på tribunerne. Har de stadig maske på? Ja. Okay. Og de her vagter her har jo bare et job, det er, at de skal fange de her gutter, for det er jo ulovligt. Problemet er så, at de vælter bare direkte ind i dem, de her stewards. Det er ikke sådan, man prøver lige at hive fat i dem og prøver at skubbe dem ud. Fuldstændig rugby-tackler bare dem her. Og de her gutter står stadigvæk med romerlys, der er tændt. Mm. Så de bliver affyret ind mod alle os, der står på tribunerne. Shit. Og der er legit en, der bliver ramt i nakken af et romerlys. Og jeg står, no joke, jeg ved ikke, om du har set videoen. Nej. Med det. Okay, men der er nogle videoer derfra, og jeg står bogstaveligt talt lige til trappen. Altså, de der gutter, flere af dem løber forbi mig, og sådan noget. Og der er en, der sidder lige over for mig, som, altså, jeg kunne ikke rigtig se, hvad der skete, for der var bare sådan en helt flok omkring dem. Der stod bare sådan en rundkreds rundt om, at man kunne tydeligt se, at personen lå ned, og havde det ikke særlig godt. Så der var virkelig mange, der var kommet til skade, ja, med alt det her. Og det var pisse dumt, fordi, så da kampen er slut, så står FCK-fansene over på den modsatte ende, selv har affyret romerlys. Ja.
Og så er man sådan lidt, hvad fanden er styrelsen der? Hvad fanden foregår der? Men er det ikke sådan, er det ikke både to dårlige ting? Altså et, det er selvfølgelig et dårligt arbejde af de her sikkerhedsvagter, at de måske ikke har været mere påpasselige, når det er tændt. Men to, er det ikke også bare dumt af OB, at det er vel ulovligt, right? Ja. Og det er ikke blevet informeret, at det vil komme. Jo, ja, præcis. Jamen, jeg forstår jeg stadig ikke, hvordan de får det med ind på stadion. Nej, det ved jeg virkelig heller ikke, hvordan det på nogen slags måde kan lade sig gøre. Tror du, det er fordi, der er en eller anden snit, der er ansat på stadion, som får det ind? Får det ind? No joke, det vil ikke overraske. Nej, fordi altså, jeg ved godt, det ikke er alle, der bliver tjekket lige godt, men man må da fange i det mindste en ud af 12, der kommer ind med noget ulovligt, ikke? Jeg er enig. Jo, faktisk, ja. Jeg er enig, det virker lidt skørt. Ja. Fordi de kan jo tydeligt mærke, hvis du gemmer et rum og lys på det. Det er jo ikke noget, du bare lige kan stikke ned i lommen som en pung eller sådan noget. Så jeg ved det ikke. Men det var... Jeg står også ved, at jeg står og tænker, at jeg synes, det er idiotisk, at man gør det. Det er tydeligvis imod reglerne. Også fordi den ene af dem faktisk, hvad jeg kan se, ikke stiller sig helt ned forrest. En ting, at du stiller dig ned forrest, hvor det ikke går ud over nogen. Men manden står alligevel lige et par tribuner op, lige foran mig nærmest. Og så er jeg sådan lidt, okay, men nu står du også, og jeg ved godt, det er stemningstribunen, men alligevel, der er også børn, der er familier selv på stemningstribunen. Så altså, jeg synes, det hele er skørt. Jeg synes, det er skørt, at vagterne vælger at rugby-tackle en, der står med åben ild. Fuldstændig tilfælde. Har de gjort det? Ja, JK. Velkommen tilbage. Ja. De står, de her gutter, tænder de her romerlys her, og de flygter jo selvfølgelig, da stewardsene kommer, og de her stewards, de... basically bare nedlægger dem på tribunerne. Ja, okay. Mens der stadig ikke var gang i de her romerlys her. Modigt. Ja, og det skete så til, at der var nogen, der blev ramt i hovedet og så videre, de her romerlys her, så det var ikke så... Godt, det ikke var USA. Skidesmart. En stor sagsøgning, der kom der. Ja, lige præcis. Det var i hvert fald, pisdom, men jeg synes jo så også, jeg står også og tænker, at de der gutter, der gør det, synes altså, det er idiotisk. Fordi der står folk og råber sådan, om hjælp nu, drengene, for eller hjælp dem nu. Nej, jeg gider sgu ikke stå og hjælpe fucking Jesper, der står og affyrer romerlys under en fodboldkamp. Jeg har for at se bold. Jeg kan lige forestille mig, at Krause rent faktisk har råbt det. Nej, jeg gider kraft dem, men hjælp Jesper! Det var noget, jeg kunne finde på. Det var sådan, nej, det er ikke. Opfører du ordentligt? Ja, det er 100% mig. Så det var helt bare sådan lidt mærkeligt. Ja, ting at gøre fra begge parter. Men sådan er det. OB tabte og fucking shit. Og Bjørn Poulsen spillede højere, hvor Ingeberg havde ikke fandt jeg gang i. Ja, okay. For anden kamp i træk. Ja, præcis. Hvorfor holder man ikke så bare til Esmore? Det forstår jeg ikke. Det er faktisk utroligt, fordi han spiller stadig. Gør han det? Og det gør han. Det gør han. Hvorhen? Jamen, jeg tror, det er den der klub, der hedder Odd. Hedder den ikke bare det? Åh, jo. Det var hans barndomsklub. Han er 40 år, og han laver stadig mål af sidst for højre. Det er så stilet. Ja, altså, jeg håber også, Tom Høgelig stadig spiller. Det gør han ikke. Hvem? Tom Høgelig. Fra FCK? Ja. Maskine også. Kæmpe maskine. Hvad er det nu, han hed ham? Kallestrup. Jeg sværger, Kallestrup og Esben Rudd ligner hinanden. What? Kallestrup tidligere Asiopoliga. Matt. Jamen, altså, jeg var også... Kallestrup. Vi mødte ham jo på Ole sidste år, hvor Kraus sådan... Kan du ikke se det, Esben Rudd? De ligner overhovedet ikke hinanden, Kraus. Jeg synes, der er lidt derovre. Nej. Jeg ved ikke engang, hvem Kallestrup er. Hvad mener du? Afgant. Du husker ikke nogen Asiopoliga-spillere. Han ved bare, hvem Marcus var. Yeah. Kallestrup. Hvor spillede Kallestrup? OB. I OB. Altså, hvad? Det var nogle af de sidste sæsoner, han var med. Ja, altså efter jeg retirede. Nej, jeg tror, han var med samtidig med Matt. Det tror jeg. Har han været det? Det tror jeg. Nej, da jeg var der var det Donnelly og... Kallestrup og Cash. Ja. Yeah. Kallestrup, yeah. Nu siger du mig noget. Det er faktisk rigtigt. Jeg slog ham. Jeg vandt over ham. Ja. Jeg skulle frisparksmål på ham. Ja, og han ligner ikke Esben Rudd. Nej, det gør han da overhovedet ikke. Nu kan jeg godt huske, om jeg er. Okay, det er lige med at finde ordentligt de der navne der. Fair nok. Okay. Ja, Kallestrup, han var flink. Ja. God mand. Ja. Ja. Det er rigtigt. Mm. Jeg snakker med ham. Nogle gange. Jeg snakker med ham. Ja, men sådan en gang imellem skriver han tillykke på fællesal. Ja. Nå. Har lige på min væg. Ja, jeg troede, fordi du var en anden fodboldspiller, der blev sammenlignet. Det var derfor, jeg blev forvirret. Nej. Nå, fair. Men så er det. Apropos på fødselsdag. Hopper til mandag. Helena er fødselsdag. Tillykke. Who are you? Sæt dig ned, mand. Sæt dig ned. Sorry. Jeg sidder ned. 17 år. Shut up. Okay. 16. Jeg har lige sagt 21. Okay. Jeg troede faktisk, du sagde 29. 29? Ja, så var jeg også sådan. Okay. Ja, hun sprang nogen over. Ja, fair nok. Hun pinches eller nu næsten. Shit. Nej, det var stille og roligt dag. Det var meget hyggeligt. Og så kan jeg lige runde af med, at fuck, hvor har jeg bare virkelig fucket mig selv. For jeg har købt nyt skrivebord. Og
Det er sådan lidt, en ting er, back in the days, man havde måske en bærbar bygningskøber, ja, yeah, whatever. Men fucking hell, jeg har jo 40 milliarder ledninger, og jeg har, altså, der er jo ikke noget, der står på sin egne ben på mit bord. Der er holder til mikrofon, der holder til to Elgato Killers, der holder til kamera, der holder til alle mine tre skærme. Så jeg tog hele setupet ned for ligesom at rive det gamle skrivebord ned og sætte det nye op. Og jeg er ikke engang kommet i mål med at sætte det nye op endnu. Derfor jeg kunne spille CS i går. Min computer er ikke sat til. Så kan man ikke så spille CS resten af ugen. Det er sådan et stort projekt, du bliver med at udskudte dag for dag. Jeg håber da fandme, at jeg tager mig sammen senere, men honestly, jeg magter ikke. Fuck, det er et stort arbejde. Det er altid omvendt for mig. Sådan, for eksempel, jeg skal flytte den 1. maj, så er det der, jeg kommer med sådan, okay, nu skal 5 år sætte op ordentligt. Ja, det er hvor rigtigt. Det står clean. Ja, præcis. Men jeg ikke kommer og gør det ved mit også. Står du for at penge for det? Hvor meget? Han er god. Er ikke sådan 5-15 millioner ting? 5 kroner. 5 kroner? En måneder? Ja. Fair. Deal. Salt. Jeg tager en hjemme i Okay. Ja, det gør du bare. Jeg drikker mig ikke lidt, vel. Nej, fair, men det var basically så også det. Så en eventful week. Herfra har jeg lavet lidt af hvert. Fældet op på stadion igen. Men jeg tror bare, jeg holder mig til away. Fremover. Der kan vi det mindste vinde kamp. Fair. Ej, det er også sygt, at de ikke har vundet en kamp herhjemme, mand. Fuldstændig skræmmende. Det skal de næstbedste hold på udebane. Ja. Ja. Hvordan det er muligt? Ja, det er vildt. Det er helt skørt. Og så ikke at få top 6 og være det næstbedste hold på udebane. Crazy. Crazy. Ja. Ved du, hvad der også er crazy? Begge suge. Ja. Jamen, den har da været okay crazy, måske. Onsdag, vi spiller Among Us. Det var fucking nice. Det var torsdag. Ja. Tæt på. Var det det? Ja, for vi var i London onsdag. Oh my god, det var torsdag. Nå, men jeg var lige til træning først så. Lige at snakke med Kai og sige, Kai, nu sørger du fandme lige for at gøre det ordentligt, når vi sidder og spiller Among Us, ikke? Mm. Og det tror jeg, han gjorde. Så spillede vi Among Us, så havde vi... Ja, det er fuldstændig sindssygt. Det var vores første træning i torsdags. Og så havde vi kamp fredag, ligesom jeg. Og ligesom jeg, var det også mod et U19-hold. Og vi blev til gengæld kørt ud på, ja, på røv og albuer af de der unge drenge. Det ser svært ud med fodboldholdet lige nu, fordi igen, vi kom så sent i gang, at vi kommer ikke til at kunne indhente den her form i forhold til dem, vi kommer til at møde. Og lige nu har vi bare svært ved at få sådan alle til at være med. Altså alle vores bedste spillere fra sidste sæson for eksempel. Svært at få dem til at komme afsted. Så bare oprykningen og tænkte, det skal ikke være en del af. Nej, men jeg ved ikke lige, hvad det er. Hvorfor? Altså, Jamen bare fordi, at nu der er gået så lang tid, vi har spillet indendørs, men det er ikke noget, folk sådan rigtig går op i. Så i realiteten, så har vi bare været væk fra hinanden i 4 måneder. Nå, så det kan det være sådan svært at komme i gang igen. Ja, det der med rytmen med at komme til fodboldtræning. Ja, ja, præcis. Ja. Men nu har vi 3 træninger inden vores sidste træningskamp, og så er der så turneringskamp snart igen. Så jeg håber lige på, at der kan komme lidt styr på det. Så blev det lørdag. Der tror jeg ikke, jeg lavede noget. Det er også bare tørt, ikke noget Premier League jo. Altså. Ja. Jamen jeg har set fodbold i weekenden. Der var jo, der har været lidt jo. Der har været en lille smule. Ja. Men der har ikke været fuld program og alt det der. Og søndag, det var så der, hvor at, der var Liverpool United. Det var der. Og lige da den forlængede spilletid skal til at gå i gang, der begynder min kat jo så at føde. Som dårlig timing. Wow. Jeps, det var faktisk virkelig dårlig timing. Så der var fuldstændig kaos på lige der i 3 timer, fordi at Luca han gad ikke at sove, og kattene de kom en efter en, og... Hun vil ikke være alene. Altså, det vil sige, vi havde jo et tæppe igen ude på vores lille badeværelse. Der havde vi et tæppe, hvor vi gerne ville have, hun skulle føde. Og hver gang, at vi forlod badeværelset, så gik hun efter os. Så det, og vi gad jo ikke have, hun født ud over det hele. Så vi blev nødt til, en af os blev nødt til at sidde derude hele tiden sammen med hende. Og gå nederen. Ja, lige nederen. Og så blev det mandag i går. Og der var der jo så kommet en killing mere. Nå, svært død. Sådan kan det gå. Rest in peace. Jeg skulle have heddet Matt. I går, der lavede jeg sgu heller ikke det store, udover at vi fik spillet noget CS. Meget faktisk, rimelig meget, i forhold til, hvad vi plejer. Så ikke den vildeste, jeg har selvfølgelig også streamet og lavet YouTube og sådan noget, men det er jo bare en del af det. Hvad med familielivet? Det tænker jeg, vi sådan, det kender vi andre ikke til jo rigtig. Sådan, det der, sådan, du er far. I er ikke nogen familie. Mm. Vi er ikke nogen søn i hvert fald. Nej. Hvordan går det der? Jamen, det går sgu meget. Han trækker vejret endnu. Ja, det gør han. Hvor er killing? Okay, sorry. Sygt tak. Ja, sorry. Men ja, det går godt. Altså, han er lidt svær lige nu, synes jeg. Altså sådan lige her, hvis vi tager 2 uger tilbage, og så ved vi jo ikke, hvor lang tid, men i forhold... Alt det, der afgør, hvordan det går nærmest, det er, hvor lang tid det tager at putte ham. Ja. Hvad alder er han nu? Han er, halvanden. Altså okay. Sådan lidt ældre end halvanden. Ja. Og han er bare der, hvor det tager minimum, altså omkring halvanden time hver aften at putte ham. Fuck. Og det er bare meget tid at spille. Ja. Fordi det er jo først og fremmest, så er det mig og Isabellas tid, det går ud over. Nærmest den eneste tid på dagen, vi har sammen, det er fra... Vi putter ham til, hun går i seng. Og hun går i seng klokken 10. Så det er klart, hvis vi putter ham, lad os sige 7:30, og den når at blive 8, så, eller den når at blive 9, så har vi en time sammen hver dag. Putter I ham begge to? Vi skiftes.
Fordi at det er sådan, vi har... Altså så er det klart, når jeg skal til fodbold, så gør hun det. Ja. Og når hun skal... Der er nogle møder, for eksempel på skolen, så gør jeg det. Men sådan for, at det skal være mest fair, og at vi støtter hinanden i det og sådan noget, så skifter vi efter 3 kvarter. Ja, jeg ved bare, Nico og Karoline, de kører altid morgenvagt og aftenvagt. Morgenvagt og aftenvagt? Ja. Okay. Jamen det kunne man også gøre, udover at jeg gider ikke tage morgenvagt. Nej, det kan jeg godt forstå. Men det er det. Så jeg synes ikke lige nu, at jeg ser er så meget sammen med Isabella, som jeg gerne vil. Men det er der jo en grund til, og det accepterer vi. Så det er bare sådan, det går. Når man altså putter noget, sådan, er det sådan læs bøger eller sådan? Ja, synge sange, læs bøger. I realiteten, altså 80% af tiden, der sidder du bare og venter på, at han falder i søvn. Har du så også AirPods med, hvor du bare sidder og ser fodbold? Nej, nej. Nej, det har han heller ikke. Det har han heller ikke. Fordi at hvis vi har en mobil fremme, så stikker han hovedet op i den. Altså, så vil han se med. Ja, okay. Så det hvad kører du sådan en sang? Sådan Nick & Jay? Lidt Sebak, så er der noget Tarzan, der er også nogle gode sange. Der er også noget Solen er så rød, mor. Kender I den? Den må I kende, ja. Den sang min mor for mig, så jeg tænkte, den må også virke. Hvad med til at fuck af? Nej. Den er også god. Altså, jeg ved godt, det er en af dine all-time yndlings. Ej, det slår den. Han har ikke hørt den endnu. Det kan da godt være, at... Det kan være, du skal se Tærlig Kniven med. Jeg prøver den af. Han sagde, fed dårligt hoppet for vinduet. Og... Det er fedt nok, nu han begyndt at sådan kunne se lidt mere... jeg skulle lige til at sige voksen ting. Det er det overhovedet ikke. Men sådan lidt ældre ting. Altså, før, der var det jo det der... hvad fanden tog han før? Det der... med grisen. Gullegris. Ja, hvis der er sådan noget Teletubbies type shit. Ja, nu er det Teletubbies, Byggemand Bob og sådan noget der. Umuligt, han er vokset fra det allerede. Jo. Altså, Gullegris. Ja, han er halvandet. Jamen, han har set hele serien 2 gange allerede. Hvad er den der YouTube-kanal hedder? Pops & Krille. Ja, jeg tænkte, den er sådan kæmpe big time. Ryan's Toy Reviews. Nej, det er sådan en krokodil. Arne Alligator. Ja, Arne Alligator. Ja. Er han også vokset for det? Ja, jeg har ikke set så meget. På YouTube, der er mest set Popsi og Krille, fordi så lærer han lidt rytme og sådan noget samtidig. Ja, okay. Men nej, det går fint. Jeg kunne godt tænke mig lidt mere tid med Isabella, men det kommer vel. Okay, så er du stadig sikker på, det er hende? Ja, ja. She's the one. Vi har bare ikke mulighed for at se hinanden mere jo, fordi der arbejder hele dagen. Altså, vi er også sammen fra 4 til 7 jo. Men det er bare, altså, der sørger vi for at lave de ting, vi nu skal i huset. Jeg laver mad, så rydder vi op, og så, ja, så er klokken 8-7, og så skal han puttes. Så. Ja. Er der en måde at fikse det på? Altså, hvad med weekender? Ja, jo, weekenderne, de er jo gode. Er de er gode, ja. Vi har ofte mange planer i weekenderne, og det bliver jo ikke mindre fra nu af. Nu skal jeg jo spille fodbold hver weekend. Det er selvfølgelig Men altså, vi elsker at gå ture og sådan noget. Sådan nogle små ture, og når vi bliver inviteret ud, så tager vi også ud sammen. Men ja, altså, det er ikke fordi, der er forholdsproblemer. Udover, at vi ser hinanden lidt for lidt. Vi må bruge lidt drama, altså. Ja. Det er der sgu ikke med os. Og I har ikke snakket det der med, at hun kyssede med mig som 15-årig? Nej. Det er vi kommet og sover. Nå, okay, fair. Jeg sagde bare, at hun skulle holde sig til godnathistorierne. Ja, okay. Godnat. Men hun sagde til gengæld, jeg må, det var okay, da jeg fik gengæld. Sådan. Ja. Okay. Hvem fik du gengæld af? Hvad fik du gengæld af? Var det min kæreste og min mor? Jeg skal bare lige vide det. Begge to. Det var en vild op. Nu er du gået over. Ja, det tog et nu. Og med den, så skal jeg ned til sig. Nej. Det var min uge. Det var din uge. Det er nok også bare et tegn på, at vi skal ind og have trukket en vinder en fodboldtrøje. Yeah. Snak noget fodbold. Så vil jeg faktisk lige lave en anbefaling. Jeg fik færdiggjort. Jeg tror ikke, jeg nåede at sige sidste uge, men Atomic Habits. Jo, det gjorde måske. Men jeg startede på Zlatan. Men så siden da, har jeg fået den bog, jeg skal læse nu. Og shout out til Marcus Ode. Han er bare en chef, det ved vi alle sammen. Men han har foreslået mig. Kunsten er bare fucking ligeglad. Og du har lært navnet nu også. Let's go. Bro, selv til at stå bare der hele tiden. Ja. Det giver mening nu. Ja, men jeg kan godt se det. Men den er faktisk sygt fed. Jeg har også sagt til Matt, jeg tror den kommer til at... Altså, den er sygt god for ham at læse og sådan noget. Mm. Fordi den er bare lidt sådan... Fuck nu bare, hvad folk føler og tror og tænker og så videre. Og men, at det er okay, at du ikke er verdens rigeste og alt det her. Ja. Men er det fordi, okay, sådan i forhold til det der med at være ligeglad med, hvad andre tænker alt muligt, ikke? Når du siger, den er god til mig, er det fordi, du mener, at jeg tænker sådan, eller er det fordi, du mener, at jeg burde tænke sådan? Nej, jeg tror, det er fordi, jeg tror, du tænker sådan. At den giver bare sådan det der med, at du kan få et bedre overblik. Nå. For eksempel sådan noget, hvor du ser, du nævnte det der med, at du så, at jeg havde styr på mine mapper. Ja. Så må man du tænke, at det skal du også have. Ja. Du slet ikke. Det er fuldstændig lige meget. Ja. Man kan gøre det på sin helt egen måde. Reelt set, så det, den har lært mig allerede nu, det er, at alt, man ønsker, fører et eller andet sted til flere problemer. Mm. Altså, hvis du vil have den perfekte kæreste, som er det store mål, så skal du også være villig til de problemer, der opstår derimellem. Ja. Hele den rejse med, du skal have lyst til at fikse det.
Mm. Og det er sjovt med, hvor jeg synes YouTube er et godt eksempel med, alle vil sygt gerne bare være den der YouTuber, der faktisk bare kan lave en reaktionsvideo om dagen og stadig bare chille. Mm. Men vil du også lave rejsen dertil? Vil du også lave YouTube i 2 år uden at tjene penge på det? Og det gjorde vi jo. Vi havde jo lyst til at lave YouTube uden at tjene penge, som var et problem for os. Ja. Og så kommer der nye problemer senere hen, og så målet er altid bare at have lyst til at fikse problemerne. Ja. Fordi hvis du vil have et forhold, men du ikke gider at gøre noget ud af det, så får du ikke forholdet. Rigtigt. Sådan nogle ting. Så den er meget lærerig, og den er super fed. Og New York bestseller, tror jeg, så stod, så den kan jo åbenbart et eller andet. Ja, for. Meget på lærer på. Ja. Ja. Lækker. Men jeg er ikke så langt ind, så jeg tror, jeg er 40 sider eller sådan noget. Så. Og hvad dag er vi på? Jeg er vel på dag 33 nu. Okay. Så nej, det er det faktisk ikke. Jeg skal lige til at sige næsten halvvejs, men det er jo 75. Jeg er på 42,67%. Ja. Okay. Fordi jeg har fundet en ny app, som sådan tæller op for mig. Det hvor det står oppe i toppen, hvor langt jeg er inde. Og så giver den mig sådan det her. Det er mere satisfaction, at jeg kan se, okay, jeg er her, jeg skal derned. Ja, det viser dig også lidt mere, hvad du måske har opnået også, som du kan bruge som inspiration. 100%. Så den er super fed. Jeg tror, at den hedder Tough Habits. Ja, Tough Habits. Så den har gjort det lidt nemmere. Ja, nice. Men problemet er bare ved den, der skal man indtaste tidspunkt på dagen, og så skal du være færdig inden da, ellers så starter challengen forfra. Oh. Så jeg har jo sat min til, jeg tror, jeg sat den til midnat. Ja. Men problemet er, der er jo dage, hvor jeg er færdig efter midnat. Mm. Så for eksempel i går, der krydser jeg, det gør jeg nærmest hver dag, der krydser jeg min læsning af, før jeg egentlig gør det. For jeg vil ikke have, at den skal reset. Men så sådan klokken 11, så kan jeg se, jeg mangler måske en halv liter vand, jeg mangler at læse, og jeg mangler stadig min sidste workout. Men jeg krydser det af nu, for jeg gider ikke, at den skal reset. Ah, så jeg snyder teknisk set appen, og så gør jeg det efterfølgende. Right. Men det er måske bare motiverende til, at jeg så i løbet af challengen kan nå at få gjort tingene, så jeg altid er færdig, inden den udløber. Ja. Det er jo pointen med at sætte et tidspunkt. Ja, true. Så. Ellers, pointen med at være medlem herinde, det er, at I støtter podcasten, støtter op om et produkt, som vi jo har. Og vi har også The Watch Along, som I og har været fint med til at supplere ind til. Ja. Kommer mere i fremtiden. Det er så godt for mig. Vi kan ikke lave Watch Along på Real City. Det er samme dag, som Arsenal møder Bayern. Og der kommer jeg altså ikke til at sidde heroppe. Wow, okay. Det er pænt fucking nederen. Men Barcelona PSG, den kan overvejes. Ej, så Real City endte med at være samme dag. Ja, det er fordi, vi er samme bracket. Ja. Fuck, hvor nederen. Ja, det er så nederen. Det er sygt nederen. Så, anyways. Ja. Ellers skulle man lave sådan et double watch for. Fordi jeg var faktisk, altså sådan, hvor man netop havde en bærbar eller den ved siden af. Det kunne man sagtens. Men det måske også bare være lidt as. Det var ikke, det var op til jer, det er jer, der gerne vil se jer, sådan kan man sige. Oh, ja. Især hvis det er på stadion. Ja. Det er true. Jeg vil sige, Emirates, den lokker. München, I don't know. Okay. Altså, jeg har det sådan, jeg har jo sagt åben til alle andre, sådan et, at, eller jeg snakker bare på stream, fordi folk jo er sådan, åh, skal du til München? Og så sagde jeg sådan, altså, for det første, det er ikke mig, der har billetter. Jeg har jo fået dem af JK, sådan, ja. Så jeg sagde til dem sådan, for det første, så ved jeg ikke, om du sådan vælger mig, det kan jeg jo aldrig sådan nogensinde forvente. Mm. Men over to, så sagde jeg også, at hvis du spurgte mig, om jeg vil med til München, så tror jeg også, jeg vil sige tak, men pænt nej tak, fordi nu har vi ligesom oplevet det der med at tage til Portugal, og sådan, hvis jeg skulle på udebane, så vil jeg gerne være med away-fans. Det kan jeg 100% godt følge dig i. 110%. Fordi så vil jeg hellere faktisk sidde derhjemme og skrige så meget, jeg kan ind af skærmen, frem for at sidde sammen med Bayern-fans der. 100%. Jeg kan det. Og det var en fed oplevelse med Portugal, men så havde man ligesom også fået den feeling. Så vil jeg altså så meget langt hellere på Emirates og bare give den fucking gas der. Ja. Ja. Og den kender man også. Den er lidt mere lige til, den er billigere. München tager lige så lang tid, men det er bare lidt dyrere. Og netop det der med, hvis du bare bliver placeret blandt Bayern-fans, som vi gjorde i Portugal. Det var lidt, det ødelagde det lidt, vil jeg sige. Der er også en, der sådan, så var mig tilbage til, om altså, de er det flinke nede i Tyskland. Det ved man fandme aldrig. Der skulle ikke, man fandme sidder rundt om. Ej, det sådan er det jo. Ja, fair nok. Ja. I get it. Ja. Okay. Men jeg kan afsløre, jeg kan tage og ind og se begge kamp. Hvis jeg har lyst. Damn. Så. Må vi se. Du siger bare til. Ja, måske. Så vi har jo været gode venner sådan noget tid. Og alt det. Men ja, bekendt. Jeg skal faktisk lige sådan, på et eller andet tidspunkt så må du lige informere, fordi ellers så skal jeg jo komme op til Ballard. Nå, til Bayern hjemme, eller hvad? Ja. Ja, okay. Den er nemlig lige åbnet. Oh. Anyways. Anyways. Vi skal nok snakke noget anyways. Champions League og alt det der. Men først, så skal vi trække en vinder af en fodbold, tror jeg. Det skal vi. Valgfri fra Unisport. Det var jeg også i gang med. Men så begyndte vi at snakke. Så skulle jeg ikke have waffle og sådan. Ja, det kan jeg sige. The waffle. Jeg skulle snakke om en god bog. Ja. Rigtig. Du slår mig ikke som typen, der læser.
Nej. Nej, det tænker jeg ikke. Jeg læser nyheder, det er det. Jeg har lige fået en ny bog, faktisk. Men jeg ved ikke, om jeg tænker mig at læse den. Hvad vil du sætte den til? Bare pynt det, jeg har bare fået den. Ja. Nå, ja, hvad hedder den? Ja, Ludoman. Åh, det er den der, er ham med Markus... Ja. Morkau. Morsalski. Wow, wow, wow. Ja, det er ham, der har sendt den til mig. Nå. Hvad, han bare sendt den til dig? Hmm? Ja, der også. Vil du låne den? Det kan jeg bare. Men hvorfor han bare sendt den til dig? Kender du ham? Ja, jeg snakkede lidt med ham. Ah, det er sådan en Liverpool-kærlighed. Ja, nej, det har overhovedet ikke været. Jeg anede ikke, han var Liverpool-fan, før han begyndte sådan at lave Liverpool-tweets. Okay, fair. Sådan, det var under hele gambling-stream-æraen. Har du tweetet om det der? Nej. Nå. Hvad fair? Fordi han fulgte jo faktisk mig på et tidspunkt, så han fulgte om. Så jeg gætter på, at jeg har tweetet omkring et eller andet med betting. Sikkert. Wait, jeg tror faktisk, jeg har været igennem det samme, men jeg kan faktisk huske, at han har unfollowet mig også. Er det med C eller med K? C. Ja, Markus er med C. Han følger stadig mig. Ja. Det er jo, nej, du laver også de der reklamer. Ja, du har også gjort noget. Det er noget, rigtigt, jeg tror, jeg havde spillet med noget. Du har også gjort noget godt for det hele. Jeg har prøvet, og jeg synes faktisk, det er virkelig fint, at folk har taget godt imod det. Ja, og han føler stadig også mig, så get fucked, man. Han gider bare ikke dig. Okay. Ja, jamen, det er bare... Det siger meget om dit Twitter-game. Det gør det nok. Det gør det nok. Nå. Ja, nu kan vi sgu ikke længere. Fodboldtrøje. For helvede. Kom der nu var med. Nogen, der bare har tænkt, jeg skal vinde, mand. Ja. Videre alt det ludomani-fis der. Og derfor så kan jeg afsløre, at vinderen af en valgfodboldtrøje fra Unisport den her uge, det er Christian Bentsen. Ja, men hvis du er Sofus Jensen, så beklager jeg rigtig meget. Og han er 3. Så han har bare hørt det her lige med det samme ind på Discord. Det har han early nemlig access. Fucking legend. Og vi uploadede faktisk en uge eller en dag tidligere sidste uge. Det gør vi nok ikke igen. Vi skulle lige teste det jo. Ja yeah. Men yeah. YouTube den, vi er ikke bedste venner pt. Nej. Og nogle kanaler overhovedet. Det er sådan at sige. Hvis I kunne vælge en fodboldtrøje lige nu I skulle have, hvad skulle det så være for en? King L. Wow. Jeg har altså en. All jeg time har en, jeg har en nemlig. Nej, det skal være en fra den her sæson. Den her sæson. Fordi der er jo lige kommet nye ud. Der er jo lige kommet EM trøjer. Rigtig mange. Ja, de er fede. Og ja, fede. Præcis. Jeg så alle dem Unisport lagde ud. Der var godt nok nogle fede imellem noget Belgien, Italien og England. Ja, England. Nej, ikke England. Men den der lyserøde trøje AC Milan, de har ikke. Deres tredje trøje. Det er den, jeg bruger i FIFA. Nøj. Jeg er ikke fan. Så hvis I sidder derude og har vundet en fodboldtrøje, og I ikke tager bruge den til noget, så... Den fader ud, tror jeg. Ja, den er det overhovedet ikke pænt. Den er mega nice. Ej, nu snart. Hvis jeg fik muligheden for at få en gratis fodboldtrøje lige nu, så havde jeg Real trøje med Bellingham på. Jeg har en derinde, hvis der. Det er også mig. Perfekt. Så kan I bare give mig den. Glaser også. Eller ej. Den har vi jo betalt på. Ja. Der, altså både deres hjemmebane og udebane, synes jeg er fucking fed. Ja, fed. Enig. Jeg vil faktisk sige, hvis vi lige skal holde den i fodbold jo, som det jo egentlig er, altså sådan DBU og sådan noget, vi kommer ind på dem. Men jeg synes, udebanetrøjen, den kan jeg godt lide. Den er voldfræk. Jeg kan godt lide kraver. Jeg er helt enig. Jeg kan ikke lide kraver. Ikke fuglen. Men, nej, okay. Eller ikke den på trøje. Nej, det er fair nok. Jeg har en svaghed for dem. Altså, så I skal til at hate på hjemmebane, tror jeg nu, kan jeg mærke? Ej, ikke hate. Jeg synes bare ikke, der er noget specielt over den. Den er meget, meget ligesom okay. Yeah. Den plejer. Ikke? Ja, fordi der var nogen, der kom ind på min streamer og var sådan, har du set vores hjemmebane, tror jeg? Sådan, jeg var sådan, altså, den er meget, altså, der er jo ikke noget sådan ekstra over den, men den er jo meget er bare clean. Ja. Dust the job. Ja. Så er landsholdet. Det er okay, men, detalj, ja. Jeg ved ikke, det kunne da godt være, man lige skulle snige en lille udebane. Jeg har jo kun haft én udebane nogensinde. Og det var sådan cirka, da Eriksen fik debut. Okay. Så vi er langt tilbage. Jeg blev også nødt til at købe en landsholdstrøje over, fordi jeg har ikke købt en landsholdstrøje siden 14. Det er fandme lang tid siden. Ja. Hold da op. Hvis man tænker på, hvor populære de var lige sjov nok der ved EM. Ja, men det er fordi, jeg ikke havde nogen penge der. Det blev brugt på alkohol og studentergild, og jeg ved ikke hvad. Altså, det var kritisk. Ja, det er fair. Jeg synes stadigvæk, jeg skal nok tage den, men i forhold til det, jeg vil sygt gerne flirte med nogen, i forhold til at komme til Tyskland, og lave sådan en podcast dernede. Podcast? Jamen, det kunne du være lækkert. Sådan til EM. Altså ikke bare sådan, tag nu her til Tyskland. Bare for at du var hyggeligt. Flækgård eller noget. Ja. Og jeg gad sygt godt at lave, altså sådan, så få en EM-vibe ind omkring podcasten. Det kunne være sygt fedt. Hvad med at lave watch-along på samtlige EM-kamp? Samtlige? Samtlige. Nej. Jeg ved ikke, om I kan huske den sidste EM-slutrunde, men, eller det kan I, højst sandsynligt. Jeg var jo lige blevet opereret der. Vi var til Mads studentergilde, sådan lidt sent inden i det. Jeg så jo samtlige EM-kampe, ud over Ukraine-England. Ukraine-England, ja, 4-0. Nå ja. Oh my god. Fordi at jeg var til Mads studentergilde, men fordi jeg kunne ikke... Jeg kunne ikke gøre noget jo. Jeg lå bare i min seng hele dagen jo. Ja. Så og det var en god oplevelse. Ja, fair. Eller, altså, jeg ville hellere have været fri, godt nok, vil jeg sige. Ja, det kan jeg alligevel godt forestille mig. Men det kunne man da godt på den relevante watch-along lave på samtlige kampe. Det kan være, vi skal på så et sommermarathon. Ja. Lige for det er vores sommerjob. Hvem betaler det? Ja. Det gør I. Nå, hvor kommer pengene fra, bro? Det kommer fra jeres medlemskaber. De betaler også for watch-along jo. Det er rigtigt. Ja. Ej, jeg glæder mig faktisk til at flytte over, så bliver det i hvert fald noget nemmere.
Nå, er det rigtigt? Watch along, ja. Yeah. Der var i hvert fald også en, der var meget sød og hjælper os lidt sidst, vi lavede watch along. Er det rigtigt? Han var en chef. Var det Marius? Ja. Hvad han hedder? Han smed 500 kroner. Ja. Nå. Det var lækkert. Det var ganske udmærket. Ja. Kæmpe chef. Skulle en månedsløn. Det var det sgu. Ja. Det er sådan 10 begge videoer. Minimum. Så skal der også være en god en iblandt. Det er helt sikkert. Skal lige være en med JK titel. Ja. JK Fortnite gerne. Ja, vi kiggede lidt på din visning i går. Det var meget sjovt. Ja. Lige, der var noget Fortnite, der hyggede sig. Nu din, hvad var det, noget CS, eller øje? Ja. Uploadet. Ja, dem, hey, dem var begyndt at få visninger i går. Ja, det er det. Den var over 2K nu. Ja, stor. Det er sygt nok, du giver flere visninger. Eller det ved jeg ikke, om det er sygt. Men altså, at du giver allerede nu 4 gange så mange visninger, som den video, jeg lavede med Jobbe og Jakob Brun Larsen. Også CS video. Har du lavet sådan en video? Hvad? Ja. Altså, hvor jeg spiller CS med dem. What? Oh, yeah. Fuck, har du lavet det? 2 år siden, tror jeg. Nå, okay. What? Det anede jeg heller ikke. Så igen, det var da landsholdet var hype. Så jeg troede jo, kæmpe banger. Det var en af de første videoer, jeg lavede på kanalen, jeg tænkte. To the moon. Altså var det på Big Gaming så? Ja, ja, ja. Hvor sindssygt. Er Jakob Brun Larsen også god? Ikke lige så god som Jobbe. Ej, Jobbe altså, er også level 10. Ja. Jeg husker det som om, han var fin nok. Men det var sådan, Jobbe han gik jo bare og drev gæk med alle dem. Det var fordi, at var det til en eller anden slutrund? Ej, nu er jeg sgu i tvivl. Det var i hvert fald, vi spillede med dem, mens de var i landsholdslejren. Nå. Så det var ret grineren. Og der er en grund til, at de har været så ringe så. Rigtig. Sygt nok. Ja, det var meget sjovt. Vi skal også spille NBA. Nej. Nå, okay. Det er blevet lort. Ikke noget NBA? Nej. Damn. Folk, de hater godt nok på NBA. Det skulle jeg klare, at de har fjernet markedet. Nå. Ja, det er dumt. Bare EA, de, ja, det gør de sikkert også. Ja. De plejer som regel at gøre det, som 2K gør året efter. Ja, spændende. Men er du klar til play-in og alt det der? Ja, det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg ser jo bare highlights. Ja, men så hypen, den er der ikke sådan helt vel, fordi der er så mange andre ting. Det er måske 20 minutter, jeg bruger hver morgen på lige at følge med, og så er det det. Heller ikke, når vi nærmer os. Måske. Men igen, så jeg synes, play-in-kampen er fede. Så kommer vi til de første play-off-kampe, hvor det sådan er, man ved mere eller mindre godt, hvem der vinder. Lad os nu sige, at Philly, de rører sygt langt ned, og en beat, der kommer tilbage. Ja, så kan det godt være. Men normalt, der er det sådan, første runde, den går man lige. Det sagde du også med Bucks sidste år. Ja, men så er de bare ringe, og så... Ja, you never know. Men du kunne ikke finde på, sådan, når vi når semifinale, finale, sådan, og faktisk blive op den for at se det? Jeg kan ikke. Nå. Det er da ærligt. I kan ikke. Altså, du er blevet for gammel, eller? Ja. Det er jo også, fordi jeg skal op samtidig dagen efter, uanset hvad. Jeg savner bare de gode gamle tider. Det gør jeg der, hvor du sad op klokken 4 om natten med en kop kaffe, og så var der 40 VL-kamp. Jo, det var gode tider. Det var good times. Det var de bedste streams. Det værste er, de her sidste 4 dage, jeg tror, jeg har været op til klokken 3. Sådan 2 af dem, eller 3 af dem. Og det er sådan, jeg er helt færdig. Jeg er helt knækket, når jeg står op om morgenen. Tager du lure så? Hvad? Tager du lure, sådan middagslure? Hvis jeg har 3 dage træk, hvor jeg kun sover 6 timer, for eksempel. Ja, okay. Så kan jeg godt tage en lure. Men så er det også en lang en. Så tager jeg en 4 timers lure. Men ingen, altså, det er heller ikke, fordi du får det af mig, så sådan, det er en gang om året, der lige er en semifinal eller finale. Nej, fordi det er det jo ikke. Der er jo 7 kampe hver gang. Men når du så kan holde tættere på. Vi kan snakke om det. Hvis der er en kamp 7 i finalen, okay, så kan det godt være. Okay. Det er derude, vi skal. Men okay, så er det bare, så ved vi, hvis det er Golden State, der er hjemmebane for eksempel, så er det klokken 34. Golden State i finalen. Ja, jeg ved det godt. Men det kommer også an på, hvornår det er, fordi de ligger den jo ikke bare fast. Det er jo alt efter, hvilket hold, der er. Ja, det er rigtigt. Der er med. Ja. Så. Og der er altså forskel på, om kampen starter klokken 1, eller om de starter klokken 4:30. Meget. Ja, meget. Meget. Ja. Nok om det. Nok om NBA. Ja. Dårlig idé, mand. Ja, sorry. Co-op foot moment, jo. Co-op foot moment. Det er det, vi gør. Og så skraldemand. Ja. Det er skraldemand. Nå. Det har været en lidt skraldemandsuge i forhold til PL, fordi der ikke var så mange kamp. Der har været 4 styks, og ikke nogen af dem sad man og tænkte, wow, det var bare noget, jeg skal se. Ej. Men kampene var egentlig ikke så slemme. Selvom Kraus er ved at falde i søvn også, selvfølgelig. Ja, det viser sig at snakke NBA. Der var en i onsdags, der var ret vild. Det var ret vild. Mm. Altså, vi så den simpelthen over Champions League. Ja, så det gjorde vi. Det var så også skørt. Er det der, hvor vi starter Premier League ved at gå tilbage til onsdag, og så tager vi weekendens kamp, så tager vi... vi skal næsten slutte med FA Cup. Så tager vi Champions League, og så tager vi FA Cup. Og vi skal ikke tage noget sådan inden for landsholdet, hvis der var sket noget der. Og vi kan godt komme igennem der udtalelsen til landsholdet. Fordi det er jo det skete jo i sidste uge. Ja. Og så er der også lidt over England, lidt diskussion omkring noget. Jo, men skal vi tage det inden, for så kan vi predict landskampen efterfølgende. Det kan vi gerne. Det kan vi gerne. Eller efter, hedder det. Jeg ved ikke engang, hvem de skal møde. Schweiz. Det ved jeg heller ikke. Schweiz og Føren. Jeg har ingen idé, jeg kunne ikke gøre. Jeg har lavet en lille smule research. Okay. Fortsat. Så vi gennemgår en masse kamp, og så skal vi komme ind på landsholdet efter. Okay. Så det. Vi starter med ugens vigtigste kamp, det var Luton mod Bournemouth. Ja, tak. Det med at være ugens kamp, dog. Det var det ikke engang. Nej, det var det faktisk ikke. Altså, okay, Premier League-mæssigt, så. Ja, det er rigtigt. Premier League ugens kamp?
Ej. Ja, okay, I get it. Okay, jo, men alligevel. Det var en fed kamp. Ugens Premier League kamp, så. Ja, ugens Premier League kamp, den foregik i Luton, der smed en 3-0. Ja. Og vi sad jo lidt og jokede i pausen. Bournemouth, de giver simpelthen kun odds 18 til at vinde. Ja, det var så godt odds jo. Det var det jo så tydeligvis. Men så tænkte, der er der ikke nogen, der nogensinde har vendt en 3-0 til 4-3. Markus, jeg håber ikke, du subscriber forresten. Ja. Ej. Og så sker det selvfølgeligvis bare samme kamp. Så jeg ved ikke, om man bare ikke havde nogen forventning til Luton, men de er blevet kørt over af Semenyo, captain over. Og Solanke. Og Solanke, der er 5-stjerner skills. Fucking videre under mit mål. Lad være med at lægge den over på Solanke. Semenyo, 2 kasser. Stjernen. Vi skulle lige have bassen med captain. For Solanke. Ja, Solanke var min captain. Ja, ja. Semenyo fik flæbt. Jeg har ingen captain. Nej, det har du ikke. Ja, der er nok her. Hvorfor er det også, du prøver at mobbe mig? Mobbe dig? Ja. Jeg var ikke i tvivl om, da der stod, du havde sendt et billede ind i chatten med en FPL. Jeg var ikke i tvivl om, at det var mit FPL. Jeg var bare lige ind og kigge lidt, og hvad havde du? Havde du ikke fået 0 point? jeg tror, jeg havde 0. Fordi jeg ikke har noget hold, jo. Alle de sidder over. Men jeg har fået 11 point nu, og average er 12. Ja, og det værste er, at du har fået flere point end mig. Fordi jeg fik 19, men jeg havde så brugt 12 på transfers. Ja. Hold. Så i realiteten fik jeg kun 7. Jamen, jeg har ramt alt forbi. Jesus. Jamen, det har alle, vil jeg så også lige sige. Men altså, du er jo tæt på klæst over, ja. I FPL. Ja. Jeg fører stadig min egen række. Eller altså den, min egen, bare med mig. Ja. Og det er jo godt. Jeg vil sige, Merns, han er choket for altså fuldstændig. Jeg har snart 100 point for Merns. Okay, det er sygt. Og han førte jo i rimelig lang tid. Jeg vil sige, jeg skal lige have landsholdspausen. Så er jeg tilbage. Så er du tilbage. Okay. Jeg vil sige, jeg er snart 300 point for Merns. Og KLB, han er nærmest ved indhent, Matt, efter han glemte at trykke på den der wildcard-knap, hvor han brugte 48 point eller sådan noget på en weekend. Hold nu kæft, man. Oh my god. Han er simpelthen troll, han er. Det er så vanvittigt. Ja. Men ja, det var sgu en hård, det var en hård, hård weekend, FPL-mæssigt da. Det var det. Jeg havde forventet en Brentford masterclass. Købt både Vissar og Tony, gjort Tony til angriber. Ej. Og så dukker Reguilón op efter 5 minutter og skal spille snotskål. Altså det var da fuldstændig forfærdeligt. Det var ikke heldigt. Men ellers, Luton, der er nok en grund til folk, de tror, de rykker ned. Det er, når man smider en 3-0. Så til bomber for os. Der, ja, det er skidt. Så sidder jeg med den der feeling af, sådan, jeg håber lidt, Luton de bliver op, fordi det er sådan, der er lidt charmerende. Men sådan gør de sådan og pisser, ikke? Altså, så har jeg bare lyst til, at de bare skal gå til fucking League 2. Og det har endet med, at du også havde Solanke til ikke at score nogle mål overhovedet. Det er det sikkert også. Men nej, jeg bliver bare irriteret over så et holdere, når der er så meget på spil, og de her point, de er så vigtige for dem. De er fandme heldige, når Nottingham Forest lige har fået en strafpoint. Mm-hmm. Ja, så nu Forest, jeg tror selv under stregen, fordi ja, Forest det, fik, det er vildt. Fik 4 point. Ja. Jeg ved, hvis Premier League skal afgøres på skrivebordet, men you never know. Yeah. Det kan du også sætte med i toppen. Ja, yeah. Det er faktisk jeg tænker, de ændrer lidt på en af historien. Det kan være, Nottingham Forest lige får 6 point mere. Det er det. Og nogen i forhold til predict ting, vi har jo egentlig også predictions, vi skal komme ind på. Okay. Jeg ved ikke lige, hvornår fanden vi skal finesse det ind. Det er jo også en ting, der godt kunne vente til næste uge. Vi har begge med. Jeg har bedt ham om at lave predictions. Jeg kan da bare komme igen næste uge. Det kan han også godt. Nå, jeg har ikke lavet predictions. Hvad? Okay. Wow. Brother. Virkelig dårlig. Ja. Sådan. Jeg har sgu da stadig næste uge, inden landsholdspausen er slut. Gæsten har forberedt sig bedre, det er skidt. Ja, sådan er det jo. Nå, jamen så gør vi så ikke den uge. Fair nok. Jeg vil gerne høre begge til livet. Ja, jeg skal også høre begge. Ja, den, hvornår? Nu? Nej, ikke nu. Okay. Jeg ved ikke lige, hvornår. Det kan være, du faktisk bare skal være med næste uge. Helt sikkert. Fordi der er alligevel ikke noget fodbold at snakke om. 100 likes på podcasten. Okay. Det, jeg vil sige, jeg lover ikke noget. Vi er ikke meget over efterhånden. Jeg er tæt på at få 100 likes stadig på mine videoer, så kan det også okay, så men jeg tror, vi ligger på sådan 400-ish. Ja. Og så tror du ikke, I får 100? Jamen, man ved sgu aldrig. YouTube, hvis de bare tænker, den skal ikke ud i nogen steder. Ja, jeg overvejede også at sige 500. Det var godt, at jeg ikke gjorde det så. Shit. Nå, anyways. Yeah. Den, ja, Pormov, de laver fuldstændig vanvittig comeback. Yeah. Havde brug for sejren. De fik den. Yes. Så var der 4 kampe i weekenden. Ja. Yeah. Der var en i kommentarfeltet, der skrev, at det rent faktisk var en ting på PL-showet. Det var det ikke, da vi optog, fordi vi optog mandag. Ja, yeah, der kunne man ikke kommet ud endnu. Hmm. Men de fik det lagt ind senere. Ja, spurgt. Det er fucking irriterende. Jeg vil også sige, jeg har heller ikke skrevet det, så jeg vidste sgu ikke. Det gjorde ikke den store forskel for de fleste, tror jeg. Nej. Men jeg fik muligvis ramt match of the week. Så jeg var fint tilfreds. Oh, wow. Men jeg rent faktisk fik gjort det. Er du langt foran igen, eller hvad? Nej, det ved jeg ikke. Jeg kan tjekke. Altså, I andre sætter det. Du sætter det jo ikke. Nej. Men det var bare, du vandt. Nej, det var ikke engang dig, der vandt. Nej, det var Klaas, der vandt sidst. Ja. Fucking Bellingham derovre, jo. Ja, med fucking mærker på ærmerne og alt muligt. Der har det hele. Der mangler ikke noget. Lad mig try hard. Sådan det. Ja, men ellers springer frem første kamp. Det var Burnley, der fik 3 point hjemme mod Brentford. Uh-huh. Du var lidt inde på det. Du forventede, at Brentford, de ville cruise igennem.
svært i undertal i 85 minutter. Ja, så Region, han gør det ikke nemt for dem. Nej. Med straffespark efter, ja, 5-6 minutter eller sådan noget. Rød billet i bad. Ja. Og så Brun Larsen får lov at steppe op. Det er dejligt at se. Din bedste ven, tydeligvis. Brun Larsen, der faktisk både sparker, altså både frispark, ja, straffe og hjørne, hele ja, muligheden. Ja. Og har steppet op de sidste par uger. Så det er dejligt at se, han også får ansvaret. Ja, altså, synes du, der var rekord? Ja. Hvorfor? Det er jo reglerne. Det er jo, når han ikke går efter bolden og fratager en oplagt scoringsmulighed. Men jeg mener ikke, han sådan direkte prøver at rive ham ned eller noget. Nå, men det er jo bare, selv hvis du, altså hvis han bare random vælter ind i ham, så er det jo et rødt kort, fordi at han prøver ikke at spille bolden. Men hvad så med Leicester-Chelsea-kampen, hvor han får gul kort, Doyle, ja, og der bliver fløjtet straffespark? Der får han jo gul kort i samme situation. Mm. Men så ser de, okay, det er faktisk ude for feltet. Så er det et rødt kort, fordi det er et frispark. Ja. Men fordi det er et straffespark, så er det kun gul kort, fordi det er et fordi dobbelt. Han går efter bolden. Okay, det er sådan en vurdering, ja. Det er den eneste måde, du kan få dobbelt straf på, det er, altså i en holde- eller skubbeforseelse. Og det Region gør, det er, at han sådan skubber ham i ryggen. Okay. Ja. Ja. Jamen, der var også allerede dengang med Sanka i 18 og sådan noget, hvor man sådan, hold da kæft, gul kort. Ja. Det er lidt svært at finde rundt i det der med dobbelt straf. Det kan det godt være. Ja, det er det nemlig. Ja. Men rød billet i bad, Jakob Brun Larsen, 1-0. Ja. Og Burnley cruiser 2-0 hjem med Fofana, inden der kommer en ejerreducering. Yep. Og jeg så, for some reason, jeg følger ham ikke, men dukker faktisk meget op, men der var i hvert fald en Burnley-fan på Twitter, der var meget glad for, at de havde fået skiftet keeper, og lige når han havde nogle gode aktioner. Hvad hedder han, Murik, eller sådan noget? Ja. Ja. Han er åbenbart ikke den mest populære mand i verden. Ej, men jeg synes, vi har også været efter ham mange gange. Han ligner jo bare, jeg brugte sammenligning med Mie i Leeds, ja, var ikke klar til Premier League. Enig. Og det er den vibe, han ellers giver Trafford. Så måske fint nok at få ham ud. Yep. Og så Burnley med vigtige 3 point. Altså man ved jo aldrig, men Luton der ikke gider at vinde. Forrest nu med -4. Ja. Hvis de overlever, så er det et rimelig stort mirakel. Det vil det være, men altså det er ikke helt umuligt. Det er 4 point. Det er det. Mm. You never know. Selvom de ikke ligefrem har spillet sig til det. Nu har de også bare fået en angriber, der rent faktisk putter lidt i kassen. Ikke? Ja, åbenbart. Han brænder stadig meget på foran. Ja, ja. Men det kan noget, at der bare er en, der lige står for en kasse en gang imellem, ja, ja, frem for at det skal komme alle mulige skøre steder fra. Enig. Altså det er allerede 4 mål på de 8 kampe, han har spillet. 6 af dem er startet inden. Ja. Det er altså det er helt okay form for en nedrykningskandidat. Det er bedre, end da man havde Ashley Barnes, måske. Det kan man i hvert fald hurtigt. Det er ikke helt Sean Dyche bold, men jeg savner ikke Ashley Barnes. Jeg savner ikke Sean Dyche 4-4-2 Burnley. Nej. Med hvad, Chris bare Wood og Jay Rodriguez. Ja. Og nu har vi jo bare Sean Dyche 4-4-2 Everton i stedet. Jamen, de er lort, åbenbart. Så det er jo fint nok. Ja, jeg kan faktisk lige sammenligne hurtigt deres anden angriber, ham der, Odo Bær. Ja. Spillet 20 kampe, scoret 3 mål. Ja, han er også sådan lidt mere kantspiller. Ja, det er rigtigt. Det er mere de to, de har på bænken. Nu ham Foster og Amdouni. Amdouni, han var egentlig okay i starten, men så gik det også bare, så løb det bare tør for mål, åbenbart. Ja. Det er godt, man har Jakob Brun Larsen. Yep. Han kan trods alt hjælpe lidt ud. Og han gør det godt. Ja. Det er fedt. Luton, det har ikke lige været deres bedste uge. De får et point på hjemmebane, kamp mod Forest. Sådan, altså virkelig, der er nogen grund til, at sat, udover at der ikke er mange muligheder. Men altså, det er jo en stor kamp på papiret. Ja, det er det. Match of the week i forhold til hvem, altså en vinder her, så kunne det lige pludselig begynde at se lidt spændende ud i forhold til overlevelse og sådan noget. Og Luton lignede ikke et hold, der skulle have ret meget herfra. Forest, de kunne godt have scoret flere mål. Ja. 2 clearinger. Og det er pisse nederen. Det er sådan en kamp, der er ikke meget at se. Så vælger man ud for FPL. Og der har jeg Morgan Gibbs-White. Og så er der bare den ene chance efter den anden. Origi, så bliver den klider på stregen. Og ja, han fik en assist, trods alt. Gibbs-White, baller. Ja. En af grundene til, at jeg også tror, Forest overlever, at man har en spiller som ham. Men så skal Origi sparke den ind. Det har du sikkert også sagt flere gange, som Liverpool-fan. Ja, ja. Men altså, han kan kun de der clutch-situationer. Det er slet ikke clutch nok for Forrest endnu. Nej, det her det var første halvleg, ja. Mm. Og der har været 10 kampe tilbage. Vi snakker måske sidste spilledag, 90 minutter. Så der skal han helst være på banen. Der står han til. Ja, altså, det vil jeg sige. Der er det Origi time. Yep. Det er spændende. Det er måske en af predictionsne. Nej, det vil være sygt nok faktisk. Origi holder dem op. Ja, meget specifik. Ja. Men det er i hvert fald et vigtigt point for, altså et vigtigt mål for Luton til sidst. Fordi ja, nu, i og med at de også fik den der straf, Forrest, så ligger de jo faktisk under stregen nu. Jamen, det er det. Så det er faktisk, det ender med at være et rigtig, rigtig vigtigt point, Luton, de får der. Det er også lidt dumt. Men der er to fodboldspillere på den bane, jeg elsker at spille fodbold. Ej, jeg vil sige, Lange spiller egentlig også okay. Mm. Men Morgan Gibbs-White og Ross Barkley. Ja. Det er to fucking ballers. Præcis. Som ikke skal spille championship næste år. Nogle af dem. Luton holder også deres streak kørende. Det er jo det hold, Premier League, der har scoret flest kampe i træk nu. Efter Tottenham. Luton det. Efter Tottenham ikke scoret mod Fulham. What? Ja, det var Tottenham, det nåede at sætte den næst længste streak nogensinde. Ja. På sådan, hvad, 38 kampe eller sådan noget? Ja, det var noget i den stil. Og så lagde Premier League det op.
Lige, den, lige efter, at Luton havde scoret, og den havde ændret sig. Så ja. Det var der en del, i hvert fald nogle af de Tottenham fans, jeg følger. De var lige, fedt at lægge sådan en statistik op, lige efter vi ikke har scoret. Altså jeg kan se her, lige ud fra min hurtige research, så er det sidste gang, de ikke scorede en Premier League-kamp. Det var den 11. november. Altså Tottenham? Eller Luton. Luton, ja. Det skal nok passe. De det er fuldstændig der er mange mål i deres kampe. Det er vist også, shit. Tror jeg, det er vist kun Newcastle i deres kampe, at der er kommet flere mål end i Lutons. Altså sådan både scoret og lukket ind. Jeg mener, Newcastle de ligger på sådan 107 mål i deres kampe, og Luton er på 102. Og jeg vil også faktisk gerne tilføje til det, jeg sad og kiggede på det stats i går. Jeg skulle have predictions. Og Luton har faktisk scoret flere mål end halvdelen af ligaen. Ja. I den sæson. Og de ligger fedt. Fucking... Altså, de er stadig fede at se, synes jeg. Ja. Ja, fordi sådan nogle kampe med mål i, det kan man jo altid godt lide. Ja. Men jeg synes, de her kampe, hvor de... Nu siger vi, at det er forfærdeligt at se et hold, der taber en 3-0-føring. Det er vi enige i. Men, det er men de her kampe, hvor de kommer tilbage mod nogle af de gode hold, og er tæt på at levere resultater mod både Liverpool, Arsenal og sådan noget der. Selv det er fedt. Ja. Det kan vi godt lide. Ja. Ja, de har været en fed tilføjelse til Premier League, men samtidig det, der kræves for at blive Premier League, det er jeg bare ikke sikker på, at de er besiddelse af. Men det er det, der er spændende, fordi hvis de så endelig blev op, og lige fik det her ekstra for at bygge endnu mere på, at man kunne holde på sådan som Ross Barkley og lavet hvad der bygge rundt om det, så tror jeg, det kunne være okay spændende. Ja, men det er også bare mere kvalitet end, ikke? Nu har de fået nogle skader, som bare gør, at de der spillere, der de spiller med nu, nogle af dem, de skifter ind på bænk, man tænker bare, er det, hvad er det? Ja, altså, ja præcis. Mm. Og jeg tror også bare, at de lever også bare på, at det er nok en af mine sidste kampe i Premier League nogensinde, så jeg skal give 110%. Ja, jeg tror, at de spiller ikke med sådan en form for arrogance, som det ligner, at nogle andre spillere kunne gøre. Jeg tænker mange Everton, af dem, for eksempel. Mange af dem spiller jo for, at de måske kan få en kontrakt i en anden Premier League-klub. Ja. 100%. Så. Det kan være, det nok til at holde dem op. Det kan også være, det ikke er. Men det gav en 1-1. Det var tilfreds med. Det havde jeg predicted. Har du også predicted næste kamp, så? Næsten. Jeg sagde 4-0. Den blev 4-0. Kaldt tilbage på VAR. Jeg sagde det dog til Tottenham. Den blev kørt rundt af Fulham. Ja. Fuldstændig. Der var ikke det, der lignede en midtbane. Altså, det er også bare credit til Fulham, fordi de har gjort det mod os. Det der, når de vinder midtbaneduellen, og de bare spiller igennem kæderne, så er de åbenbart fucking sindssyge. Ja. Altså, sygt åben kamp, hvor de bare vader i chancer, og Tottenham scorer ikke på deres, som de jo ellers er sygt meget kendt for. Og så vinder Fulham 3-0. 3-0. Muniz fortsætter. Mm-hmm. Jeg har hatet på ham tidligere, men Anthony Robinson, han er sat med blevet bedre. Ja. Jeg synes ikke, han var ret god sidste sæson, og kæft, hvor han blevet god. Du har begge meget begge. Ja, Anthony Robinson. Mm-hmm. Ja. Jeg synes, han er klasse. Ja. Jeg kan godt se ham være Liverpool-venstrebak. Faktisk. Ja, en god backup, ja. Ja. Eller altså, starter. Skader, så kan han snilt være starter. Jeg kunne godt forestille mig, at Robertson han måske blev solgt til sommer. Okay. Og så skal der er jo en, der skal spille. Jo. Hvor skulle han stille sig? Bayern. Hvorfor? Ja, så lidt Davis, det er reelt. Rygteren har været der, og det er bare sådan, der er mange Liverpool-fans, der er enige om, at efter hans seneste skader og sådan noget der, og også op i alderen og sådan noget, han spiller ikke på samme måde, som han gjorde, da han var allerbedst. Nej. Altså, han er slet ikke, har slet ikke samme impact. Og igen, hvis Liverpool vil spille system op omkring, lad os sige for eksempel Xabi Alonso, hvor at wingbacksene der, de skal have en kæmpe effekt, ja. Så skal man have en ny venstreback. Grimaldo. Eller noget andet. Robinson. Ja, han er blevet trådende. Anthony Robinson. Det er sjovt, ja. Han har noget fart, og også lidt sublugt. Ja. Og han er blevet bedre forsvarsspiller. Altså, ja. Han har ellers været en af dem, man targetede lidt, som... hvis Jannik Vestergaard nok var en, man kiggede på i Chelsea den her uge, og tænkte, ham skal vi køre på. Ja, men han er faktisk blevet stabil. Og så har du også bare en Palinja lidt endnu. De har Iwobi, der lige pludselig er en baller igen. Ja. Det er fedt at se. Selv William. Jeg har et meget undervurderet hold. Ja, det er det. Og lidt random hold. Vi snakkede om dem sidst, gjorde vi ikke, hvor vi virkelig kom igennem det her med, at selv sådan en som William, der ser lidt halvslatten ud i Chelsea, kommer til Arsenal, meget slatten, hjem til Brasilien. Så skifter han bare tilbage til Premier League, og så er han bare god igen. Ja, lige præcis. Ja. Så det er den mærkeligste rute i karriere. Ja. Der er bare et eller andet. Jeg tror bare, folk de bliver bare bedre under Marco Silva. Ja. Altså, ja, respekt. Han sagde nej til Saudi i sommer også. Jeg tænkte, det er fedt at se, men det skal bare passe. Det sådan, og han siger nej til Saudi, og så 8 uger senere, så er han fyret, så derfor han alligevel. Ja, præcis. Men altså, han er her, og de ligger vel godt til med den. Stille og roligt. Ja, de er 12, de har ikke så meget at spille for, jo. Nej, det er det. De er sikret, og de kan nok ikke nå Europa, det vil være vildt. Ja. De ligger lidt i den der boble, hvor de sådan lidt ligegyldige. Mm. Ja, og alligevel så er deres kammerat underholdende. Ja, det er de. True. Nå, man kan dem. Og Tottenham. Det må fandme være frustrerende, efter man lige har vundet mod Villa. Ja. Ude bane. Lige sætter sig i statement, og så taber 3-0 til Fulham. Holy fuck. Ja, der mangler man måske også en Fandefin nede i forsvaret, men samtidig selvfølgelig også bare midtbanen. Den har nok ikke hjulpet, selv hvis det var Fandefin, der var derinde. Nej. Og igen, de kommer ellers frem til chancer, som de så også formår at brænde. Ja. Men det var bare en god gammeldags off-day. Mm. Ja.
Men det er bare dumt, også når man kigger på, altså, United spiller ikke, så der er mulighed for at kunne trække fra der. Og hvad der så sker med Villa, jamen de smider også point. Så det er jo sådan en weekend, hvor du fandme skal bygge noget momentum op til en landsholdspause. Ja. Og så forlurer du det bare på den måde. Det har været klassisk for bare alle andre hold end top 3 hele sæsonen. Ja. Det er bare inconsistency. 100%. United, hvad hedder det, Tottenham, Chelsea, Newcastle, Brighton, West Ham. Alle de her hold, selv sådan Villa er begyndt lidt på det. Alle de her hold kan bare ikke sætte en lang sejrstime sådan sammen. Nej. Altså det bliver sådan lige, så vinder man et par kampe, så ser det okay ud, og så ser man 3-0 til Fulham. Og så er man sådan, nah, fuck. Det, altså, og det er bare det, der er forskellen på alle de hold, og så top 3 hold lige pt, det er, at de cruiser bare. Ja, det er måske rigtigt. Ja. Altså, det er dumt, men især fordi vi bækkede dem meget op i sidste uge, men den her uge, der er ikke så meget roster den for. Nej. Nej. Om det så kan være en one-off, for de kan komme tilbage, det må man jo håbe for dem. Men top 4-kampen er lidt mere spændende. Ja. Jeg tror, United de tager sikkert også noget selvtillid med fra Liga, eller fra FA-kampen der til Ligaen. Villa tror stadig på det, fordi de ligger derop. Mm. Så ja, jeg tror, det bliver spændende helt til sidst. Enig. Jeg tror så også, det er det. Jeg tror ikke, vi får... Hvem er 7? Newcastle sådan noget op? West Ham, tror jeg faktisk. Ja, er det deroppe? Ja, West Ham er 7, ja. Ja, og igen, kunne så også score helt til sidst og få endnu flere point. Ja. Så er det lige pludselig set sjovt ud for dem også. Ja, true. Hvad ligger deres point på kontra, lad os sige, Tottenham? 44 har West Ham, og de har så spillet en kamp mere end Tottenham, der har 53. Så de er 9 point efter. Okay, det er stadig et stykke, men altså. You never know. Hvis vi tror på West Ham i top 5, så tror vi også på, at Tottenham kan vinde mesterskabet. Det er de antal point, der er imellem. Ja, okay. Ja, og man kan sige, at Tottenham går også, er det ikke noget med, de har sit Liverpool og Arsenal 3 streger. Så de kan selv afgøre det jo. Ja, true. Altså, hvis de får 9 point, der er bang. Ja. Jeg tænkte mere, at West Ham kunne indhente. Men igen, det var den. Jeg glæder sig halvfyldt, halvtomt, som man ser på det. Ja, nemlig. Ellers den sidste kamp, det var så netop den her kamp, hvor jeg så det meste, men så startede der en kamp på en. Nej, Old Trafford, som jeg hellere vil se. West Ham, Aston Villa, hvor Antonio er tilbage. Kom og score 2 gange. Den ene annulleret med armen. Og West Ham meget tæt på at hive en sen sejr hjem, men man nøjes med uafgjort. Ja. Hvilket også var helt fair. Jeg synes... det var ikke den mest spændende kamp nogensinde. Jeg har en lille kommentar til det mål, der bliver annulleret i overtiden. Fordi jeg kan godt lide det, dommerne gør. Det var, dommeren gør. Fordi, har I set situationen? Med armen eller hvad? Ja. Ja, han bliver kaldt ud. Jamen, det jeg ser, det er nemlig, at man kan godt se, at den rammer... jeg tror, det er Suchek, den rammer på armen faktisk. Men på de der billeder, som der bliver vist... Der kan man ikke se point of contact på grund af stolpen. Så de har egentlig... Altså man kan sige, de ved, den rammer armen, det ved vi. Men vi kan ikke bevise det. Så at de alligevel hiver ham ud. Og det er nok det, de fortæller ham. Prøv at høre, du kan se på de her billeder. Du kan se det på armbevægelsen. Du kan se bolden og sådan noget der. Men man kan ikke se kontakten, fordi stolpen er i vejen. Så synes jeg, det er fedt, at han dømmer den alligevel. Ja. Fordi at ellers... Hele verden ville klage, hvis den ikke blev dømt, og så kunne de sige, jamen vi gjorde bare efter bogen, vi kunne ikke tydeligt bevise det, men at de alligevel går med den rigtige beslutning. Det synes jeg, det er fedt. Det er så cool nok. Enig. Ja. Enig. Desværre, jeg havde 2-1. Og du havde Jerry Bone. Det havde jeg også. Ja. Og han fik også assist på hvad hedder det, Antonios annullerede mål. Ja, det er rigtigt. Så den var lidt hård, og han ikke lige gav mig nogen point der nu. Ja. Men, sådan er det. Kom igen. Ja, ellers ikke en kamp, der var sygt meget at sige om. Altså, jeg tror bare generelt, det er ikke noget med West Ham. Så jeg gør det lige Kudos, jeg gør det lige Paqueta. Kæft for, at jeg bare hader det stadion. Det er også kedeligt. De spiller også sådan lidt... nu er det blevet bedre efter... Det var, men under Paquetas skade... Der var det godt nok, da de spillede med Ben Johnson på den ene kant, og Emerson på den anden, ikke? Så sad man og tænkte, det skal jeg altså ikke sætte mig ned og se. Det var heller ikke vildt underholdende. Og lige pludselig, så vinder de 5-0 i midtugen i... er det Europa League, de er med i? Eller er det Conference League? Nej, det er Europa League, fordi Leverkusen smadrer Freiburg, går videre 5-0 og ligger nummer 7 i Premier League. Ja, det er det. Fremragende sådan. Det var det, du havde rettet. Og at folk har snakket hele året om, at Moyes, han skal da fyres. Jamen, de er jo to nederlag i streg for, at der er banner på stadion. Altså med, at han skal fyres. Ja. Det er faktisk en vildt. Alligevel. Sindssyg sæson, de har gang i. Er det enig? Og så ovenpå, at man har solgt sin største spiller, lige vundet et europæisk trofæ. Ja. Så stadig gør det sådan. Og man snakkede så meget om de her signings, de har lavet, om at det var gode signings, i forhold til, at man skulle dække ind for Declan Rice. De har altså ikke været særlig gode. Alvarez har været lort. James Ward-Prowse starter ude i søndags. Calvin Phillips starter ude. Der er ingen af dem, der er gode nok til at starte. Nej, det er godt, han ikke starter i hvert fald. Så Kudus, han har været en succes. Han har været vanvittig god, ja. Enig. Men ellers, ja, så West Ham, de kører bare lidt på rutinen dernede. Mm. Det må man så give dem. Ellers, Mafropanos, var han også i sommer? Ja. Ja. Han har også været okay. Ja.
hvert fald mod os, hvor han lige valgte at score. Men det var egentlig også de Premier League-kampe. Ja. Så havde vi nogle predictions, men dem tager vi så bare i næste uge. Og så må vi se, begge, om du laver comeback næste uge. Det var op til jer, det er altså ikke op til mig. Jeg skal bare bruge adressen den her gang. Det skal jo faktisk siges, at jeg lavede vedmål med Toby. Toby han sagde til mig til kampen, at hvis han scorer i dag, det sagde han til mig fredag, så skulle han med på relevant podcast. Mm. Så jeg er fri næste uge. Nej, det var lidt random at hive Toby over begge. Det er sindssygt. Hvad? Ja. Så kan jeg lige... Jeg skal jo lige snakke med ham. Nej. Det kan faktisk ikke lade ske. Det kan ikke lade ske. Jo. Jeg kommer alligevel. Jeg er ligeglad. Så står jeg bare derovre. Jeg står bare over i hjørnet. Jeg står bag kameraet i 24. Ja. Det er i orden. Nej, så vi må lige se. Toby, han skal være med på et eller andet tidspunkt. Men lige hvornår, det ved vi ikke. Så. Du er velkommen med næste uge, hvis du har lyst. Okay. Så kan vi høre dine predictions der. Ja. Så kan jeg være, jeg skal nå at lave nye predictions. Selvom jeg synes, mine de blev banger. Men jeg håber da også, de banger i næste uge. Der er ikke nå, fordi, så er det bare fordi, du er usikker på din prediction. Jamen det er det. Det kan jeg jo nå at blive over nu. Fordi hvis jeg så ender med at få endnu bedre prediction. Det kan jeg godt se. Yeah. Det kan jeg se. Altså når han siger det sådan, så føler jeg lidt, mine prediction, de er sådan lidt halvslattende. Sådan lidt ligesom den der leg, vi skulle forberede sidst, hvor min den var fucking nem. Man undervurderer opgaven en lille smule. Ej, men det, nogle gange så laver vi også nogle predictions, for at tænke, at det kommer aldrig til at gå hjem. Så Bentner predictions. Ja. Har I set det? Nej, Bentner, han gør meget simpelt. De vinder den her, de vinder den der. Har du hørt, hvorfor han lavede bare en odds-kupon, jo. Ja, yeah, lige præcis. Har du hørt, hvordan han lavede det? Ej, jeg sad i nat, og jeg har lige lavet en toast. Fuck, man, han er jo blevet ekspert på TV2 til sommer. Ja. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Okay. Okay. Altså, hvad skal han sidde i? Han skal vel sidde i studiet? Han skal ikke kommentere. Ej, jeg håber ikke, han skal kommentere. Altså, hvad fanden skal han... Han skal jo bare støtte Perez. Det er en kæmpe opgradering. Ja, sådan på personligheden. Er det måske? Jeg ved ikke, hvor meget fodboldfaglig han har. Nu hører jeg jo Stolpe ind. Altså, han kalder... Hvad er det? Mino, det er Mino. Mino? Og, ja, og Garnacho, det er Grinancho, eller sådan noget. så det er bare mig. Så er det godt, han... Ja, det er dig, mand. Så er det godt, han ikke skal være kommentator i hvert fald. Det er nok meget heldigt. Men jeg ved, hvor mange hatte han kan på. For helvede. Det glæder mig til. Det bliver sikkert alle mulige danske hatte, ja. Det kunne faktisk være lidt snivet. Ja, alt muligt med... Kæmpe sådan... Shit. Ja, gode vibes. Ja, ellers, vi giver nok også lektier for til næste uge. Begge. Ja, ja. Fordi der sker nok ikke så meget næste uge fodboldmæssigt. Så hvad man lige skal lave det fodboldindslag. Jeg har haft en fodboldspiller i mit notesdokument i 2 måneder nu. Ja. Og givet en fodboldspiller, fordi jeg lavede 2 sidst. Åh, det er rigtigt. Ja. Han har bare stået der i sygt lang tid. Ja. Han. Jamen, der var også en, der skrev på Instagram, at vi skulle lave gæt, hvem fuck jeg er, eller et eller andet sådan. Så de er meget aggressive på. Folk er aggressive. Ja, det må man. Jeg skulle lige sige, kan vi ikke bare kalde det gæt, hvem jeg er? I stedet for gæt, hvem fuck jeg er. Jamen, det var det, han skrev. Gæt, hvem fuck. Ja, vi virkelig gerne have det. Ja, det kan jeg love. Skal vi videre til Champions League? Det tænker jeg. Ja. Og der har jo været... Der har været nogle kampe. Ja. Nogle var nemmere at se end andre. Lad os bare sige det sådan. Vi starter med tirsdag. Og vi starter i London. Yes. En kamp, mig og Mats så. Yes. Og følt mere end jeg nogensinde har følt en Arsenal-kamp i mit liv, føler jeg. Ja. Ikke en sikker sejr. Lad os sige det sådan. Arsenal lige vinder i straffe. Hvor Raja, han klutcher efter Portos strategi om at trække tiden ud, og alt det her virkede i 120 minutter. De fik deres straffespark, og så gik den heller ikke længere. Nej, men jeg sagde til Jørgen, da vi sad inde på stedet, altså jeg synes jo faktisk over de 2 kampe fortjente Porto at gå videre. Ja. Jeg synes oprigtigt, de faktisk havde været gode, og spillede noget, altså sådan, når de endelig havde bolden, og faktisk prøvede at spille fodbold, så spillede de også god fodbold, og bare viste meget mere rutinen også. Ja. Men så havde de bare alle de her klamme fucking situationer, hvor de skulle ikke noget. Ja, men og derfor så kan de rende mig i røven. Ja. Men det er jo sådan som regel, når man har den gameplan, som Porto havde, så er det der med den måde, de opfører sig på, det er jo en del af det. Ja, det, det ved jeg godt. Det er jo det samme, når 16 klubber i Premier League møder de 3-4 store. Ja. Det er derfor, det er så sjovt, fordi vi mødte jo Brentford for sådan 2 uger siden, og de gjorde det i hele kampen. Og så scorer Kai Havertz til 85, og så gør vi det på dem de sidste 10. Og så går de ud og græder, de trænger tid, og brokker sig til dommeren. Det var så sjovt. Sådan er det jo bare. Ja. Alle gør det jo. Så, det. Det er også det, så skriver folk til mig sådan, åh, jamen, Arsenal ikke har gjort det før. Altså, jo, jeg ved da godt, vi har gjort det før. Sådan, det er jo frustrerende for alle, men man har jo lov til at kritisere et andet hold for at så gøre det. Men Klaus, jeg har jeres Thiago Silva-erstatning. Pepe, nede i Porto. Ja. Han er en maskine. Han er fucking vanvittig. Og det vil passe med alder og det hele. Ja, præcis. Straight swap. Det er også vildt, han bliver ved. Altså, han var fucking vanvittig. Han var virkelig god. Jeg har stor respekt for ham. Det må jeg altså bare indrømme. Ja. Og ellers, hvis I mangler en venstreback, hvilket jeg også gør, så Wendell. Hold kæft, han er vanvittig, mand. Ja. Han lukkede Saka ned i 120 minutter. Ja. Saka kunne ikke noget som helst. Overhovedet. Han kan sparke straffespark. Ret vigtigt. Wendell, mand. Han har prøvet jo. Han har prøvet. Hvor var han? Han har da været i Leverkusen, er jeg rimelig sikker på. Jo, det er okay. Og det var han ikke god nok til. Ej, så kom Grimaldo lige og viste, hvordan han skulle gøre det.
Ham var jeg godt nok det har han godt nok vist, ja. Hvordan man skal gøre det. Tydeligvis. Ja. Jeg er spændt på, om han er sådan en one-season wonder. Det tror jeg. Det tror jeg ikke. Han er 28, er han ikke? Jo. Ja. Det tror jeg overhovedet ikke. Sådan en street. Ja, det tror jeg, hvis han tager til Liverpool, så han skal spille under en ny træner. Jeg tror altså heller ikke, jeg har ikke hørt nogen rygter om, han skulle, altså andet end folk, der skriver, han laver mange mål af sidst, vi vil gerne have ham til Liverpool. Jeg tror ikke, der er sådan nogle deciderede rygter, fordi vi ved jo alle sammen godt, hvad. Når folk hører, Xabi Alonso skal måske til Liverpool, så laver de jo sådan nogle, det her, det er Xabi Alonsos Liverpool-hold, ja. Og så er der bare fire Liverpool-hold. Så er det bare, det er ikke sådan, det er ikke sådan, fodboldverden fungerer jo. Han henter måske en med. Ja. Altså, fordi, hvis det er Wirtz, så er du nok meget glad. Jeg tænker Wirtz, eller måske Frimpong, det vil ikke rigtig gøre nogen mening. Så skulle det være en CB Hinkapi, et eller andet i den stil. Men altså, der kommer ikke mere end en. Nu skal folk må lige slappe lidt. Ja. Det er sjovt nok, lige lave sådan en kombination. Ja, det er det, men tror bare, det sælger. Det sælger nemt. Ja. Men jeg er bare glad. Jeg er glad for, at vi gik videre. Det er også sådan lidt en. Jeg føler også, at Arsenal også lige var på et punkt der, hvor alle forventede, at vi skulle gå videre. Mm. Så sådan, at nu man ligesom kommer over den, og Bayern det er sådan lidt mere. Føler jeg i hvert fald sådan, alle har sagt sådan 50-50, måske lidt til Bayern, måske lidt til Arsenal, eller sådan lidt af hvert. Ja. Så jeg tror faktisk, at det er godt for os. Er I bange for at møde Harry Kane? Det ved jeg ikke, nu ser vi om vi skal møde ham. Nej, han er altid klar. Nå ja, der er jo det der. Ja, det er rigtigt. Ej, han er altid klar. Han har ikke engang trukket sig fra landsholdslejen, har han? Nej, han er taget med for, at de vil behandle ham. Ja. Hvad er nær kontakt med Bayern? Det plejer som regel, at han er, betyder, at han er tæt på. Ja, fair. Nej, jeg er faktisk ikke så bange for ham, fordi at Gabriel har haft ham i lommen de sidste 3-4 kampe, de har spillet mod anden. Så. Men det er jo lige meget, hvis Gabriel er skadet, der bliver flækket, og så får han straffespark. Gabriel er skadet. Ja. Det er en god idé, skade. Jeg tænker også, det ligner tæt, han har lært det for sidste år. Han har lært fra den bedste. Det er en masterclass. Ja. Det er det altså bare. Men ja, jeg er spændt på Bayern, og vi skal også nok komme ind og få predicted de værste Champions League-kampe. Men lille fact, hvis man ikke ved det, så Bayern må jo ikke tilskuere med til Emirates. Nej. Så vi kan sælge hele Emirates ud og levere en fucking vanvittig stemning, forhåbentlig, i første kamp, og så få et godt udgangspunkt. Men om det sker, det ved jeg ikke. Men det var i hvert fald ikke fedt at skulle straffe. De gider ikke. Aldrig igen. Never. Nope. Nej, det var legit sindssygt. Det er også. Vil du hellere indkasse i 121 minutter? Nej, det vil jeg faktisk ikke. Okay. men jeg vil heller ikke straffe. Det er jo nogen af os, der har oplevet JK i løbet af den tid. Ja, det er rigtigt. Men jeg sagde også til JK bagefter, sådan, hvis vi havde taget hele vejen til Portugal for at se os indkassere i 90 minutter, og så var taget til London efterfølgende, for at vi havde tabt i straffesparkskonkurrence mod dem. Så skulle jeg aldrig til Champions League igen. Ej, det havde været hårdt. Det havde været det mest. Det var bare ikke meant to be. Jeg havde slettet Twitter også med det samme. Ja, det forstår jeg så godt. Også fordi jeg havde tweet planlagt i 2 uger, så jeg var sådan, vi skal gå videre. Ja. Skal I høre en lille random fucking historie? Ja. Du kender godt ham der, Rednik, ham der har dit profilbillede på Twitter, som sviner folk sådan lidt til og sådan noget. Ja. Ham har jeg jo set i virkeligheden nu. Okay. Han var til DM i e-fodbold, og han vandt en giveaway i PS5-cam. Så han er begyndt at streame nu. Så jeg fandt ud af, hvordan han ser ud og sådan noget. Okay. Han ligner ikke dig, lad os sige det sådan. Nej, fair. Overhovedet ikke. Det er kun profilbillede på Twitter. Men det var sådan lidt, fordi han har da svinet nogle folk til, tror jeg, sådan på Twitter. Så det var sådan, mange. Da jeg fandt ud af det, da jeg kom hjem, fordi der lagde han jo et billede op på den der med tak, Bækkelund, for det her. Og så var jeg sådan, var det dig? Skulle jeg lige have. Afslører. Skulle lige have præcis. Altså, der er fandme mange af de der fodboldspillere og profilbilleder, jeg sådan til tider nysgerrig på. Hvem er du egentlig bag skærmen? Ja, præcis. Nå, det var ikke, det fik jeg bare lige lyst til at sige. Ja, fair. Ja. Okay, det tager i orden. Men hey, mygge videre. Shout-out til Raja. Alle fra Arsenal scorede. Iskoldt og ja, det var nogle det var faktisk gode straffespark. Det var det. Ja. Der kunne man godt mærke, altså. Der blev putt arbejde i det. Præcis, det er folk, der har trænet det. Ja. Der begynder at være en ny analyse omkring straffespark. Hvornår at spilleren sparker i forhold til, hvornår dommeren fløjter. Den så jeg godt med Saka. De sagde eller med, at, hvad var det, til EM, der var der gået 4 sekunder for Saka, og der var der gået 8 eller sådan noget. Ja. Yeah. Ja, så han havde taget så meget bedre tid, end han plejede på. Ja. Men samtidig sagde jeg til os, at flere af dem, der scorede, brændte til træning dagen inden. Så han sagde ikke hvem. Nej, fair. Han sagde ikke hvem. Og Havertz har vist aldrig brændt, eller et eller andet, hvad fanden var det? Der var en eller anden syg statistik med ham. Det er jeg tror også, han er 21 for 21. Det er lang tid siden, han er brændt. Altså, han var jo, altså, hver gang vi fik straffesparket, så Harvard sparket, så er jeg sådan, ja, okay, den går ind. Det eneste, han brændte, det der mod Dortmund, hvor den skulle sparke sig om. Ja, det er præcis. Ja, det er rigtigt, jeg har taget om. Nå, nok om det. Ja, det er fucking fedt. Kom on. Og køjk betyder jo så. Koldt. Køjk. Køjk. Nå, okay. Fuck sig begge. I taber én kamp, og så er du bare med på den Arsenal. Ja, nu er jeg bare Arsenal-fan. Så er jeg i orden. Jeg hæber bare på dem i FA-kampen. Okay. Tak, bro. Du er sjov, baby. Jeg hæber også på Liverpool. Igen. Ja, jeg skal til at sige, altså. What the fuck, what's the point of that? Hvad? Det
var bare, du sagde, du var med Barsen, eller jeg fik op dem. Ja. Så siger jeg, jeg var med Liverpool, jeg fik op dem. Ja. Det var friendly fire. Nej, det var fordi Krause lige sagde, så taber Liverpool en kamp, og så hopper du bare på deres vogn. Så siger jeg, nej, jeg hæpper bare på dem, jeg fik op dem. Jamen, jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Please sige, der er nogen, der forstår, hvad jeg mener. Nej. Så var det ligesom at lige, du ved, sige, jeg er fan af dem, så svind dem lidt til. Fordi de heller ikke er med i FA Cup. Men du er heller ikke selv med i FA Cup. Nej, det ved jeg da godt. Det har Krause lige sagt. Nå, det er faktisk kun Krause, der er med i den. Barcelona vandt. Barcelona vandt over Napoli. Tillykke, FC Barcelona. Jeg så ikke den kamp, jeg sagde, så var min bedste kammerat jobbe, han brændte en kæmpe chance. Det gjorde han virkelig. Ja. Mm. Ja, han skal lige lære at bruge, alle måske lære at hætte lidt til den. Ja. Det havde været mega vigtigt for ham jo. Det har været et game, altså sådan et karrierevendende punkt. Ja, jo. Mm, så, ja, fedt. Eller? Fedt, han misser den. Ja. Ej, det er ærgerligt. Forhåbentlig. Det er jo et godt tegn, at han kommer ind og får en halv time i en knockout-kamp mod Barcelona. Så nu må vi håbe. Nu så jeg ikke lige, hvor meget spilletid han fik mod Inter i forgårs. Nej. Men det kunne jo være, at det var et lille godt sted for ham. Man kunne håbe. Ja. Man kunne håbe. Ja. Jeg han har i hvert fald brug for det. Han fik et minut. Han fik et minut, ja. Så er han tilbage til det, han plejer. Simpelthen. Ja. Wow, han har faktisk fået 27-1-1 på bænken. 12-23-32-15. Er det ikke bare en hån at komme ind og få et minut? Jo, jo. Det er det virkelig. Det giver sig lidt Ellen Indy vibes. Ja. Ja, specielt fordi, at nu har vi spillet meget i FM, at der er jo den der klausul, der hedder ubenyttet indskifter. Så får man ekstra penge. Så det vil sige, at Jobbe, han mister faktisk bare penge, hver gang han kommer ind og får et minut. Okay. Jeg ved ikke, om det er i hans kontrakt, men... Jeg troede faktisk bare, han fik penge. Nej, det kan være, der er noget, hvis han opnår et vist antal kampe. Det kan selvfølgelig godt være. Okay, spændt. Det kan være, de summer. Men det lugter lidt af... Lugter det ikke lidt af et skifte til sommer? Det synes jeg. Men hvilken hylde skal han på? Bundesliga skulle han tage til noget Premier League, skulle han prøve det af? Leverkusen. Jeg sad faktisk til at tænke Leverkusen, ja. Hvis Wirtz, han smutter. Nå, så ender for en central rolle. Ja. Han kan vel bedre lide sådan en nærmest en 8'er. Mm, jeg ved ikke hvad han bedst kan lide. Har du ikke spurgt ham, eller hvad, da du lige snakker med ham? Han gider aldrig at snakke om fodbold. Okay. Han er typen, der når han lige sætter sig ned for game, så er det for at komme væk fra fodboldverdenen. Ja, det kan jeg så også godt forstå. Ja. Men jeg synes jo, han er bedst på den der 8'er. Ja. Altså, det kan jeg bedst lide. Ja. Bedre end venstrekant, bedre end højrekant. Ja. Ja, højrekanten er heller ikke helt solgt på. Men det kan selvfølgelig også være, at aftalen, fordi det synes jeg tit, man ser i italiensk fodbold, de her signings, de er som oftest lavet med henblik på en sæson længere hen. Så hvis det nu er planen, at Kvaratskhelia, at han skal sælges til sommer, så kunne det jo godt være, at det er Jobbe, der skal overtage den her venstrekant. Fordi kigger man ned på deres trup, Napoli, de har jo ikke nogen venstrekant ud over Kvaratskhelia, der sådan står til at direkte at skulle overtage for ham. Men det er så også bare lidt noget lort, at han er blevet lidt mindre god nu. Ja. Så man gør, at de måske ikke kan sælge ham for lige så meget, så spørgsmålet, om de bare vil holde ham. Ja. Mm, det er jo også en aftale, de har lavet med ham. Altså, hvornår vil du væk? Hvor vil du gerne hen? Ja. Ja, I guess. Ja. Ja, det var nok nemmere for Real at være interesseret sidste år i forhold til den her sang. Ja. Hvis det endelig var, han skulle til sådan en destination. 100%. Men ja, ellers Levan for clutch up. Ikke den mest populære mand i Barcelona PT. Men han fik en bas her, og fik også en bas i weekenden. Det gør han mod Atletico. Og sidst. Ja, og de får også en tegn der. Og de får faktisk lidt momentum nu. Og de er også, når vi kommer ind på prediction, tror jeg, lidt nemmere side af bracket Barcelona. Så måske de har gang i en bedre sæson, end man lige går og tror. Åbenbart. Efter man har talt dem lidt ned meget sæsonen. Men når man også ser de spillere, der spiller, det er... Ja, der er stadig mange navne, hvor jeg tænker, det er ikke et hold, der vinder Champions League. Men nej. You never know. Man har brug for lige, at i Barcelona, der er det rigtig vigtigt, de her ungdomsspillere, de er på vej frem, både Kobasi og Yamal, Pedri, Gavi, at de alle sammen lige tager et ekstra skridt. Ja. Fordi ellers så, altså Lewandowski spiller der ikke i mange år. Gündogan er også ved at være deroppe af, ikke? Ja. Jeg vil sige, Lewand skal erstattes til sommer, hvis de er smarte. Ja, jamen, fordi, altså hvem er deres anden angriber? Jeg tror, det er Ferran Torres, der bliver brugt som angriber ellers. Ja. Og er han god nok til at skulle være Barcelona-angriber? Hvis de skal vinde mesterskaber. Jo, Felix har det også, men de bruger vel ham på kanten, gør det ikke? Jo, men er han ikke stadig kun udlejet? Eller er han skiftet? Nej, han er vel udlejet, er han ikke? Jo, men er der ikke en klausul eller sådan noget? Det er der nok. Ja, der er altid for Barcelona. Ja. Jeg vil så også sige, når man... Der er 1000 klausuler. Ja, det er... Atletico har ikke lyst til at beholde ham, tror jeg. Nej, det tænker jeg heller ikke. Ja. Det må være spændende, hvis han... AC som 6 også, det er lidt lunt. Ja, det fungerer ret godt. Der var en skadet AC. Ja. Desværre. Ja. Nogle, der ikke er skadet, det er Atletico, fordi de er sprængfyldt med energi, flyver afsted. Det er de. Og går meget overraskende, der tænker jeg også, du er enig, fordi du er meget stor Inter tilhænger. Eller supporter. Kæmpe. Du kan godt lide dem. Jeg kan godt lide Inter. Jeg synes, de er gode. Ja. Og jeg holdt også med, jeg vil næsten sige, jeg var altså fan. Så lige så stor fan, som jeg er OB, så stor fan var jeg faktisk af Inter, der var mindre. Okay. Det er så faded lidt ud, ligesom OB, sådan lidt. Men, ligesom Valencia. Ja.
Det var bare David Villa-æren. Ja, det var det. Good times. Nå, ikke så good times for fodbolden ved om ind, men lad os gå videre. Det er bare ikke et hold, jeg bryder mig om. Nej. Det er bare lidt Porto 20.0. Måske spille lidt dårligt fodbold end Porto, men på det ulækre punkt. De har jo fine spillere, men det er bare et sådan en knockout-fase. Der tror jeg bare, hvis de får en udebane første kamp, så bliver den kedelig. For så skal de bare hjem til hjemmebanen og få publikummet med sig og få den hjem på den måde. Vi så kampen, ikke? Sammen. Ja. Det gjorde vi, ja. Og det var fuldt fortjent jo. De burde have vundet i ordinære spilletid. Det burde de. De havde nogle fuldstændig vanvittige chancer. Ja, enig. De brænder virkelig nogle chancer, hvor man tænker, hold da kæft. Og netop det her med, at en spiller, der har talt så meget op, Lautaro Martinez. Ja. Altså sådan, det er jo folks helt store chance for at se en verdensstjerne. Og han var stinkende ring. Og det er så grineren, fordi det er både VM-finalen nu, og så den her. Ja. Altså hver gang All Eyes er på ham, så stinker han. Ja, og så hopper han tilbage til ligaen, og så borler han ellers bare løs. Fuldstændig. Ja. Men ja, det var fortjent. Og efter man ikke havde set et travspark siden finalen i 16, med Atletico mod Real Madrid, så man det ind med Arsenal tirsdag, så kommer der allerede ind i onsdag igen. Yep. Ja. Så. Hvor han altså også brændt Lautaro. Plukket over. Også det. Han var ikke engang, han var ikke rigtig tæt på at score, vil jeg sige. Men har I set den, der er slow-mo af den? Ja, hvor den hopper. Ja. Det er jo faktisk, altså så kan jeg egentlig godt forstå, man tænker først, at man, han kigger ned på pletten, sådan, ej, jeg kom nu videre. Men det er ikke god nok. Men de fleste fodboldspillere gør det jo med vilje. Ja, Ronaldo gjorde. Ja. Ronaldo, ja, selvfølgelig. Og det skete jo for tre af Inders spillere, så jeg tænker ikke, det er sådan et tilfælde. Nej. Det var alle de tre, der brændte. Ja. Der var rykket bolden så. Måske det er et tilfælde alligevel. det kunne faktisk godt være. Det kunne godt være. Ellers, ja, Dortmund, de får cruiset den sejr hjem over PSV. Jeg havde også været skuffende, hvis de ikke kunne gøre noget der. Sancho, Mbappé. Får de score, ja. Og Reus. Reus til sidst. Ja, det kan jeg også lidt. I hvad der måske kunne være hans sidste sæson. Ja, der går det Dortmund. Det er fandme sørgeligt. Ja, der går det rygter om med Mbappé dernede. Men hvis han kan få et godt eventyr nu med Dortmund, så er det en fin afslutning, fordi de har trukket Atletico. Ja. Ja. Og ja, PSG har trukket Barca. Ja. Arsenal har trukket Bayern. Og så er der det helt store opgør. Ja. Liverpool at... No. Den kommer vi til senere. Jeg tænker, vi skal have nogle predictions for Champions League. Nu har vi også break it. Vi ved, at vinderne er Arsenal Bayern, møder Real City vinderen. Ja. Og det samme modsat. Yeah. Så, Kraus, du kan lov at starte. Oh, nej. Hvad skal jeg predict? Jeg ved det faktisk ikke, hvordan vi gør det. Hvilken kamp skal vi starte med? Skal vi ikke tage en kamp ad gangen? Jeg synes også, vi tager en kamp ad gangen. Ja. Så vi starter med... Dortmund Atletico. Det er derovre, vi er. Okay. Dortmund Atletico. Jamen, Atletico er bare rigtig gode i de her type kampe her. Og specielt med hold som Dortmund, tror jeg ikke har nok offensiv kvalitet til at ramme dem. Så det bliver sådan en rigtig klassisk 2x1-0. Jeg siger Atletico går videre der. Jeg har en fornemmelse af, at I alle sammen siger Atletico. Ja. Så, ja. Så jeg kommer med mit besyv på, hvorfor jeg godt tror på, at Dortmund kan gå videre. Okay. Fordi Dortmund var, vil jeg sige, det eneste hold, Atletico kunne trække, hvor de rent faktisk vil være favoritter. Det har du. Og det tror jeg, det kan være Dortmunds vej frem. Ja. Fordi så er Atletico, det ved jeg, fordi det er jo netop det, der er med lige præcis dem. De er aldrig tvunget til at skulle frem. Men måske alligevel i en Champions League kvartfinal mod et dårligere hold, hvor de er favoritter, så kan det være, at de bliver tvunget en lille smule frem. Okay. Og Dortmund, de vinder. Jamen, hvor starter vi? Egentlig, altså... Vi starter i Spanien og Madrid. Okay. Ja. Så det er jo faktisk også godt for Dortmund, vil jeg sige. Ja. Det er det, jeg siger. Man siger ellers altid det modsatte. At hvad? Ja, det er bedst at slutte hjemme. Ja. Ja, det gør de vel også. Ja. Nå, det er bedst for Dortmund. Nå, jeg står sammen med. Ja. Men du tror, at Atletico går videre, gør du ikke? Jo, men nu har begge kukket lidt, så altså, det kunne godt være. Altså, det er det der sådan skraldemandskamin der. Ja, selvfølgelig. Jeg er stadig lidt... Nej, jeg tror stadig Atletico. Ja, jeg er desværre også ret sikker på Atletico. Ja. Den går altid. Er det den kamp, hvor I synes, det er de største favoritter? Nej, men jeg synes faktisk, alle kampe er sådan tæt på hver deres måde. Altså, det... Fordi jeg kan bare ikke undervurdere Real Madrid. Mm-mm. Nej, det... Så det er faktisk lige før, jeg vil sige Atletico. Ja. Jeg tænkte, havde du spurgt mig for 2-3 uger siden, så havde jeg sagt, at PSG var klart de største favoritter. Men netop fordi Barca lige har fået lidt tur i den, ikke? Det kan bare betyde så meget. Også fordi vi ved, at det ikke fordi PSG hygger sig altid Champions League. Nej. Nej, det er også de dummer sig lidt og føler, de bedre, end de egentlig er. Der er jo også lidt historie med den kamp med... Men de har verdens bedste fodboldspillere. Det har de, men om han har lyst til at være det den dag, det er jo det store spørgsmål. Ja, han har lyst til at være det i weekenden i hvert fald, så må ikke han også kan... Ja, tænker. Vi kan passende hoppe ind til den. PSG Barca. Ja. Jeg tror altså... Jeg tror bare, PSG har lidt flere strenge at spille på.
Lidt mere kvalitet, når det gælder. Det vil sige, de har Mbappe. Det er nogle gange bare det, der skal til. Jeg siger det samme. Ja, jeg tror også, at PSG tager den sådan relativt komfortabelt. Ja. For at være helt ærlig. Jeg tror sgu Barca lige på lidt Club 2.0 med Xavi. Jeg tror Barca går videre. Club 2.0? Wow. Ja. What the hell? Hashtag Xavi's day. Xavi's day. Nej, jeg tror de kan skabe over. Jeg rater ikke sådan super meget ved PSG på nær sådan en Mbappé. What you waffling? Nej, jeg er lidt samme sted. PSG er den eneste toer, der tilbage. Ellers var det alle andre etter, der også vandt deres respektive kamp. Så hvem var de i gruppen med? Det var dødsgruppen, jo. Ja. Nå, det var, men så det er Dortmund, der endte over PSG. Ja. Præcis. Good luck. Ja. Jeg går faktisk med på Barca. Okay. Og det er også bare, jeg er double downer. Jeg sagde Sociedad, det var bevares i efteråret, jeg sagde det. Eller vinteren. Jeg sagde Sociedad, de vil slå PSG ud. Jeg rater ikke PSG, jeg kan ikke lide dem. De skal ud. Jeg kan ikke lide dem, men... Nej, men jeg kører med hjertet herovre. Okay. Jeg går Barca vejen. Det er fodbold, og det er ungdom, og det er nice. Og det er bare bedre end det der lorte PSG, altså de har. Jeg kan virkelig ikke lide dem. Okay. Det er færdigt, det er færdigt. We get it, man. Så jeg kan ikke få dem til at gå videre. Nej. Sorry. Okay. Så jeg har bare så til at gå videre. Hvor lang tid har vi optaget nu? Det ved jeg sgu da ikke. 3:20 eller sådan noget. Nej, 3:30. 3:34, siger min. Tror I, vi når at blive færdige inden kvart i? Hvorfor? Det er fordi, at Luca han skal til gymnastik. Nå, så skal vi måske lige gøre lidt mere quickfire. Vi skal jo også ind på FA-koppen. Det var bare sød. Ja, det er rigtigt. Jamen, Real mod City. Ja. Jamen, det er jo så den sværeste prediction, synes jeg jo. Nej. Jeg går stadig med City. Så siger jeg Real. Jeg siger City. Jeg siger Real også. Ja. Ja. Det okay. Jeg tror noget erfaring. Come on. Jeg siger bare, der er ikke noget hold, der kan slå City over to kampe. Så er den eneste mulighed, jeg har for at tabe det i finalen. Udover det der Real. Jeg har svært... Jamen, det sagde man også. Hvad? Var det sidste år også? Eller var det forrige år? Forrige år slog dem jo også ud. Forrige år, der slog Real Madrid mod. Ja. Nå, det var Bayern, ja, hvor de blev kørt over sådan 4-0. Men den der, det var en freak-kamp, det der City Real for to år siden. Enig. Det var helt absurd, hvordan det skete. Ja. Det kommer ikke til at ske igen. Okay. Og jeg synes ikke, Real er bedre nu, end de var der. Modric er bare blevet ældre. De får også deres skader og så videre tilbage. Hvem gør det? Real? Real, ja. Det gør de sgu da ikke. Altså, hvad? Courtois og Militao og sådan nogen? Ej, ja. De får jo ikke bare helbredt deres knæ lige pludselig i løbet af en landskamp. De er ude resten af sæsonen, er det ikke det? Jo. Nej, de skulle da snart tilbage i fuld træning. Hvad mener I? Er de det? Det er Fabrizio, skulle da tweetet. Men jeg tror altså stadig... Hvornår er kampene? Er det ikke her i slut marts? Start april. Start april, tror jeg. Der er altså lang vej fra snart at være i fuld træning til stadig at være klar til spillet. Ja, når det er et korsbånd, der er røget over. I returopgøret, der spiller Courtois, mark my words. Okay, Courtois, det er måske også noget andet. Han kan måske godt. Militao er mere tvivl om. Ja. Men bevares, det er så også en opgradering for, hvad de har haft på mål den her sæson. Han er sgu da lunen, ham der. Ja, han er vanvittig lunen. Han er lunen. Ja. For mig sjov bag. Arsenal Bayern. Skal vi starte herover? Vi er ikke biased. Det ved jeg ikke, altså. Det ved du ikke, om du er. Nej, det er rigtigt, du er Bayern. Fordi jeg er anti-Arsenal, kan man sige. Men det er svært at se at tage den kamp for, at være helt ærlig. Og igen, også over to kampe, ja. Hvis det var én kamp, så kunne jeg godt måske sådan, om Bayern kan trække lidt på det, men over to kampe, så tror jeg bare, at jeres kvalitet... Altså, I har mere kvalitet end Bayern. I er bedre. I er jo straight up bare bedre. Det synes jeg jo bare. Men kan man det, når det gælder? Hvad? Hvad siger du? Ja, ikke noget. Du siger kuk. Nej, jeg lavede bare lidt sådan nogle... Nå, cricket sounds. Ja. Okay. Ja, men hvis man skulle møde Bayern på et tidspunkt, så er det vel den her sæson, det er nu, ja, hvor præcis. Tuchel er på vej væk, og der har været lidt i Bundesliga og så videre. Men på den anden side, så er de jo selvfølgelig også ekstra motiveret i Champions League, fordi det er potentielt det eneste, de har spillet tilbage. Det er det eneste, de har, efterhånden. For at få et trofæ. Ja, kort sagt, jeg tror selvfølgelig, vi går videre. Jeg siger også Arsenal. Ja, men jeg vælger også at tro på, jeg er jo ikke stor fan af, at vi starter hjemme, men jeg håber lidt, fuld Emirates, et godt udgangspunkt, sådan 2+. Ja. Og så tage til München med det, og så vise, at vi har lige nu den bedste defensiv i England, og så forhåbentlig tage det med ud internationalt. Ja. Fordi hvis man går ud og spiller sådan noget nævebold, hvor Saka han er bange, og det kun er Ødegaard, der kan spille fodbold, så taber vi. Og ja. Bayern, de kan ikke forsvare, om det galt deres liv. De ved ikke engang, hvem de skal bruge i midterforsvaret. De kan lave 8 mål, så er det pisse lige meget. Det, nej, ikke når de også indkasserer 9. Så skal jeg på stadion. Det er nogle sindssyge opgør, det der. Ja, det kan jeg godt love. Hvordan er vi nået frem til, at det er Matthijs De Ligt og Erik Dier, der spiller for dem? Ja. Så bare Kim og Upamecano, der er blevet smidt på bænken. Ja, det er også vildt at tænke på. Det er jo skørt jo. Det er helt skørt. De Ligt. Det er så, en god spiller, men... Dier rater jeg simpelthen ikke. Det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg sgu heller ikke. Nej, præcis. Logisk er der ikke nogen mening for mig at sige det her, men jeg siger Bayern. I en meget tæt affære. Så det er faktisk bare biased.
Ja, du er anti. Okay. Det er jo fordi, lige ligesom før, hvor alle sammen siger det. Ja, der skal være en, der siger det andet. Godt nok. Skal vi ind på FA-Cuppen? Ja. Bliver vi næsten nødt til. Ja. Og vi kan ellers lige hurtigt give credit til Coventry. Laver vanvittig comeback ud mod Wolves. Det er så sindssygt. Og var bedst. Jeg så ikke kampen, så det ved jeg ikke. Yeah. Det var de. Okay. Og Hadji Wright, gammel sønderjysk. Ja, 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 det er sindssygt. Bro, fucking ham der Rico Sims, eller hvad fanden hedder. Ham kender du jo. Ja, præcis. Hvor han kommer frem og skruer med os, og han baller han bare i Coventry, det er pt. Ja. Og vi, Victor Torp. Ja, han kom ind med 10 minutter tilbage, eller sådan noget. Der, den havde lidt, det hele, den kamp. Der er lidt dansk Superliga-blod i det Coventry der. Men ja, det var imponerende. Altså, ja, det var sådan, det. Jeg så ikke ret meget, fordi det var bare samtidig. Var det samtidig som Chelsea? Startede den ikke lidt før? Det var tidligt på dagen. Ja, det er altså Coventry var jo dagen før. Nå. Jeg tror, jeg lavede nemlig bare noget imens, så jeg havde kun meget få af det. Så da jeg så, der stod 2-1, så er sådan, okay, den er bare lukket. Ja, altså, så jeg har ikke set det sidste, kun highlights efterfølgende. Det er så noget, vi giver dem credit for. Det vil du nok ikke udnytte. Men FA Cup, de uploader de fulde kampe på YouTube efterfølgende. Ja, præcis. Så man kan vinde og se det, hvis man har lyst. Så hvis man er United-fan, så er det nok en kamp, vi kan vinde og se. Det kan man sige, ja. Hvis jeg har lyst til det. Men ja, færdig til Coventry. Det ser skidt ud for Wolves med skader. Ja, de har godt nok ikke meget offensiv bredde. Der er ikke noget tilbage. Ikke. Så Neto, og ja, det var nærmest sæsonen derude. Ja, Neto resten af sæsonen. Og så Chan og hvad, Kunja vel også. Begge to. Ja, jeg ved ikke, om de er ude hele sæsonen. Nej. De er alle tre ude lige nu. Ja, det er jo det fandme skidt. Det er, det er godt, at de ikke ligger ned i det bundræs, man ellers havde troet. Ja, men det så er det lidt svært ud. Ja. Ikke. Så, helt skidt er det jo heller ikke. De skruer ikke mange mål resten af sæsonen. Det tror jeg godt, vi tør love. Præcis. Men Coventry, de er i semifinalen. Det er vanvittigt. Og det er Chelsea også. Det er vi, ja. What? De slår Leicester. Der var det shaky. Det kommer foran. Så smider man den. Vi styrer dem. Og jeg så, ved, ja. I skulle da score lidt flere mål end Leicester, faktisk. Med det skal sige. Det skulle en flot basse. Come on now. Vanvittig afslutning. Ja, det er godt lagt ind. Venstre skøjt, når det hele også. Jeg er bare super ad over, at det ikke er Buddy Shield, der lige lavede sådan der. Det kunne have været så sjovt, crowd. Da jeg tænkte, ja, hvis det der Buddy Shield, så havde jeg slet i min Twitter. Ja. det havde været en all-timer, det der. Det havde det fuldstændig. Så ja, det er godt, men det er godt, det lige så siger, for ham har jeg snakket ned før, og det kommer jeg også at fortsætte med. Han er ikke fremtidens mand, han er en fin midlertidig løsning, men hvis vi vinder mere seriøst, så skal vi nok have noget bedre der. Det samme kan man sige om et andet sted på banen. Raheem Sterling. Ja, fuck. Vil jeg mene, skal langt væk fra den klub. Det er så ærgerligt, for der er så mange positive ting at tage med derfra, hvor jeg synes, de fleste af vores offensive spillere leverer noget rigtig, rigtig positivt, og så har du bare vores mest erfarne spiller. Burde være klart vores bedste. Fuck, hvor er han elendig. Ja. Altså, fuck, hvor er han jeg vil lige sige, det er en god assist til Cole Palmer, men ja, han kunne også jo have fået flere assist. Ja, det er det eneste gode, han laver igen. My man afleverer bare ikke bolden på de tidspunkter, han skal. Brænder straffespark, har et frispark, som han sender. Jeg var flad, ikke? Jeg synes, det var virkelig godt frispark. Jeg var flad, ikke? Da jeg så ham sparke, jeg tænkte, hvad fuck var det der? Ja. Også fordi han har faktisk scoret et par frispark først den her sæson, var virkelig gode, så man kunne godt forestille sig, at han ville gøre det igen. Hvordan den havner der? Selv hvis han prøvede at replicate det, så tror jeg ikke, man kunne. Nej. Det er helt utroligt. Jeg overrasker, at han ikke vendte tilbage og kigger på pletten. Det burde han have gjort. Fuldstændig. Ja. Straffespark, han tager den for Cole Palmer. Altså, hvad? Ja. Hvorfor? Præcis. Cole Palmer har jo bare scoret samtidig, han har fået, og Sterling sparker bare dårligt. Ja. Og så choker I den også lige kort lidt. Ja, Chelsea out. Jeg vil sige, god bas af Mavididi. Ja, det er godt lavet. Det er godt lavet. Er men så kommer der så en rød billet. Ja. Godt lavet Jackson. Ja, det må vi gerne give ham igen. Altså, han kørte også Vestergaard rundt på 1-0-målet til Cucurella, og der er lidt i ham nu. Ja. Han har bokset lidt. Rolle, det kan han sgu egentlig godt. Han er okay boldfører. Det er han nemlig. Rigtig, rigtig god, når bolden bare så drives frem. Ja, men igen, ja, dumt forsvarsspil, fordi lader manden skyde. Han har sikkert ikke scoret alligevel. Nej, præcis. Men hvis han havde, så havde det fandme været vanvittigt mål. Det havde det været. Lige går fuldt den i spørgekamp. Ja, lige præcis. Rød billet, frispark, scorer I ikke på, men så får I så lukket til sidst. Ja. Chumueka. Præcis, og det er et godt mål. Og igen, Palmer, der bare er involveret. Ja. Lille hurtigt 1-2. Klog afslutning af Chukwuemeka bare at sparke den igennem benene, i stedet for at prøve at op i nettaget eller sådan noget. Eller lave en Rashford. Præcis. så det var lækkert. Op i nettaget kom med Madueke. Ja, jeg vil lige sige, det var nok et af de bedste mål, jeg har set i... Ej, der har så været så mange gode mål denne sæson, men for Chelsea i hvert fald. Fordi det er bare modtager bolden, sætter man 30 meter ud fra top corner. Ja, det er meget godt. Præcis. 100%. Ingen tvivl, charity match. Men ja, det var fedt. Jeg synes også, Mudrik fungerede rigtig, rigtig godt igen inden centralt. Fedt, at han fik lov til at starte. Forstår så heller ikke, han blev udskiftet. Hvad tænker du på? Bare Mudrik.
altså hele stadion, der også buer, når man tager ham ud, og man forstår heller ikke rigtig, hvorfor han skulle. Nå, sorry, okay, ja, jeg tror du mente, at du ikke forstod, at han blev. Nå, eller, jeg forstod heller ikke, hvorfor han blev udskiftet. Ja, undskyld, jeg misforstod. Ja, ja, præcis. Ja. Jeg ved godt, at Tuba Mega gør en afgør kampen, ja, ja. Så man kunne godt have fået det til at fungere alligevel, men ja, det var lidt underligt, og folk var altså heller ikke tilfredse. Det blev buet af Sterling, ja. Og der blev også buet af Poch. Ja. Men I vinder 4-2 i en semifinal på Wembley igen. Ja. Så helt slemt er det jo ikke. Nej, præcis. Og det samme, well, ikke for dig, men for Manchester United. De leverer en sejr i den absolut vildeste kamp, jeg har meget længere set. Jeg føler faktisk, den overgik City 4-4 med Chelsea. Ja, fair. Jeg synes, det er den vildeste kamp, jeg har set den her sæson. Ja, fair. Jeg tog mig nærmest selv i at juble over United-mål. Jeg synes, det var... Hvad er det, jeg hører på? Ja, oprigtigt, right? Det var forløsning at se, at den ikke skulle ud i straf eller sådan noget dumt noget. Ja. Det var så fed en kamp. Ja. Det er bare fedt at vide, at jeg var på OB-stadion imens, så jeg har ikke set et sekund af den. Oh. Highlights. Ej, den var så fed. Den var fucking fed. Ja. Det var også bare frem og tilbage. Ja, og den havde alt. Kørt, og United spillede rent faktisk godt. Ja, og det var fedt at se. I hvert fald, ja, første alder. Ja. Taber så første alder alligevel. Ja. Det er sindssygt. Men begge, take the word. Oh, er du club out, eller hvad? Ja. Skal han ryge til sommer? Ja, det skal han. Ja. Jamen, I siger, at kampen havde alt. Det havde den måske også. Udover én ting, synes jeg. Og det var det, som Liverpool de havde i den forlængede spiltid mod Chelsea, hvor de rent faktisk havde energi og lyst til at gå ud og gribe kampen ved hornene. Det havde de overhovedet ikke i forlængede spiltid på samme måde. Det lignede fuldstændig, batterierne var løbet fuldstændig tørt på samtlige spillere. Og så kan man jo stille spørgsmålstegn ved, var der en grund til, at Salah han skulle spille 90 minutter i torsdags, for at han så skulle ud efter 75? Ja, det, okay, det er godt, du selv kom ind på det, fordi det vil jeg gerne selv have nævnt. Altså, ja, hvorfor stiller I så stærkt op, når I vinder hvad? 5-1, ja. Og går ud og vinder 6-1? Og I får en efter kvarter 4-0. Ja, Klopp han siger det jo selv, at grunden til, at Szoboszlai, Salah og nogen, altså alle dem, der havde været skadet, de kunne bruge kampen på at komme i kampform. Altså, og så sagde han jo, som han har sagt til Salah, bare lad være med at forsvare. Sådan noget. Så det giver god nok mening i sig selv. Og så ved jeg ikke, om det er, fordi Salah han er på et stadie, hvor han kan godt spille 90 minutter, hvor han ikke skal forsvare, ja. Men kun 75, hvor han rent faktisk skal lave noget hele kampen. Det er fair nok, jeg stoler altid på, hvad Klopp han laver, men det ligner bare, at altså, de har også spillet vanvittigt mange kampe her på det seneste. Altså, ja, ja. De spiller jo kraftedeme hver tredje, fjerde dag, jeg synes, jeg skal se Liverpool hele tiden. Isabella er ikke tilfreds derhjemme. Det er ikke Klopp heller, ikke? Så jeg vil sige det sådan, jeg synes også, United spillede godt. De ville vinde kampen mere end Liverpool, og det synes jeg er derfor, de vinder til sidst. Skulle man vælge én kamp resten af sæsonen, man gerne vil tabe, så må det for mig gerne være den her FA Cup kvartfinale. Fordi at de to, eller den semifinalkamp der, ville ligge et sted imellem, det var vist noget med, et sted imellem, at man skulle til Everton og til United, så skulle man lige spille den der semifinal ind imellem. Så selvom man er fan af et hold og gerne vil se dem vinde alle kampe, så jeg sidder ikke med en fornemmelse af, at jeg tror, at Liverpool vinder de sidste 10 Prem-kamp, og de havde vundet FA Cup og vundet Europa League. Så der er jo nogle kampe, der skal tabes et eller andet sted. Ja. Og så synes jeg, det var både fortjent og et fint nok sted, at det blev tabt mod United. Ja. Som også bare ville det mere jo. Ja, ja. Det må man jo så også give dem. Altså, og jeg ved ikke, altså jeg hader United, det er der ikke nogen tvivl om. Men jeg synes, det var en fed som fodboldfan følelse at se nogen være så glad. Ja. Altså folk, der jublede for første gang nærmest siden Ferguson løftede det Premier League-trofæ. Eller siden Rashford scorede på det straffe i Paris. Jeg har aldrig set nogen gå så meget amok. Nej. Og jeg følte sig ud på tøjet. Og altså, bro, manden får rødt kort for at smide trøjen. Ja, altså, det var fucking sjovt. Så ved man, hvor vildt det har været. Jeg synes, det var så fucking fedt. Lidt dumt også. Det var fodbold. Meget. Men det er synd for ham jo. Ja, det er synd for ham. Men han siger jo selv, at man kan se det på kamera efterfølgende. Han gør også bare snart. Ja, han har glemt det jo, men ja, han misser semifinalen nu. Ja. Det er da fucking nederen. Det er virkelig nederen. Men så må vi håbe, han får noget spilletid. Han gør det sgu. Jeg kan godt lide ham som type, sådan en lille dribler der. Samme type som Anthony jo. Jeg synes bare, han er bedre. Ja. Også selvom Anthony, han spiller egentlig okay. Kommer ind og gør det fint. Højre ben og men jeg synes, Diallo, han kan lidt mere. Ja, jeg kunne godt undre. Det er en mand, der også i preseason gik ud med en skade og har haft en svær sæson i, hvad der skulle være hans gennembrudssæson. Og så Sancho røg, og så var han der ikke til at kunne overtage. Ja. Især efter han også har været i Sunderland og har været virkelig populær. Nemlig. Der. Så var og bare, så leverer han sådan et øjeblik, han vil huske for evigt. Altså, ja. Det var så fedt. Det var så fedt at se. Ja. Jeg synes legit også, da Anthony kommer ned, at han rent faktisk er direkte, i stedet for det der, hvor han skal stå og lave alt muligt fis, men han faktisk prøver at tage manden. Ja. Ja. Det klæder ham mere. Det lysner i hvert fald. Eriksen spiller også godt, da han kommer den ind. Ja, den aflevering. Laver nogle vilde bolde, Mason Mount kommer ind. De mangler stadig lige lidt i forsvaret. Harry Maguire, han startede vel også ude og kom ind fra bænken. Og gjorde det rigtig godt. Så man kan sige, det er et godt tidspunkt, at United begynder at få nogle spillere tilbage på, fordi de kan jo stadig godt.
Nu læste jeg, jeg har ikke selv styr over det der ark med, hvilken liga, der får den femte Champions League-plads. Nej. Men jeg læste nogen skrive, at med de resultater, der lige har været, så ser det meget urealistisk ud, at det ikke skulle blive England. Okay. Så det ligner, at femtepladsen kommer til at få Champions League-fodbold. Men det er netop fordi, at de sådan noget som Inter er røget ud nu af Champions League. Jamen, jeg synes jo bare, at jeg havde hørt, at det var Tyskland, der førte den. Og så vidt jeg ved, både Bayern, Dortmund, Leverkusen, alle sammen videre. Nej, jeg hørte, at det var Italien. Jeg tror også. Vi kæmpede med, altså England kæmper med om Italien om den plads der. Nå, men det kan sagtens være. Jeg troede, det var begge to, men jeg har ingen idé. Nej. Jeg troede, det var alle tre. Men vi er i hvert fald ikke i tvivl om, at også med Conference League, Europa League, England er jo klart dem, der har større chance for at vinde nærmest alle tre trofæer. 100%. Så ja, de skal holde lidt med Aston Villa på et internationale håb, de falder fra der. Ja. Måske holde med Liverpool i ligaen, selvom det gør lidt ondt og så videre, eller i Europa og så videre. Ja. Men ja, det var lige præcis, hvad United havde brug for. Og altså credit, det var godt, det var en plan. Det var det. Det var tydeligt, at de er så meget bedre, når Højlund han spiller, selvom han faktisk ikke spiller en god kamp. Men jeg synes, rundt om, han var god til at spille, altså god at spille op på. Ja, men sådan, den afslutning, han har i første leg, var nærmest glider i det, og så videre. Men han giver bare noget energi til det hold, og de havde bare nogen, der bare leverede en god kamp. Ja. Hvor Liverpool, ja, der manglede noget batteri, altså du smider to føringer. Ja. Det er dumt, fordi I er jo kendt for at faktisk være dem, der slider den hjem til sidst nu. Ja. Og så smider I den bare lige pludselig. Jeg vil sige, i ordinær spilletid, der skulle Liverpool jo, i den periode, hvor de fører 2-1, der skal de jo lukke den. Men da de scorer i forlænget spilletid, jeg synes jo simpelthen, jeg kan se det. Altså på den måde, både før scoring og efter scoring, de har bare ikke energien. Ja. De kommer ikke, altså der er stor chance for, at United kommer til at score igen, fordi, men det er jo klart, jeg sad og så den bagefter jo. Jeg vidste godt, hvad kampen endte, men det var det der med, at kattene, min kat begyndte at føde med, så jeg måtte lige se den lidt, det lede. Ja. Men ja, det var tydeligt, at så meget af Klopps spillestil handler om energi og intensitet og sådan noget. Og ja, det var der sgu ikke. Ja. Nej. Hvad siger vi så til kommentaren til NC? Nå, om det er body shaming eller hvad? Bare generelt, sådan, altså også med attitude. Ja, attituden er ikke god, men heldigvis har NC selv været ude at sige, at det har ikke noget med body shaming at gøre. Han, altså det Klopp han siger, det er jo bare, at du er ikke i form til at stille spørgsmål. Det var faktisk også sådan, jeg tolkede det. Ja, okay. Men der var mange, der gør alt, hvad de kan for at svine ham til. Altså på stedet, der tolkede jeg faktisk også som fysisk. Men det var fordi, at spørgsmålet lige var blevet stillet med intensitet og alt det der. Så jeg puttede det jo bare sammen. Men dagen efter, hvor man sådan... Men ja, jeg forstår det heller ikke, fordi han står bogstaveligt talt og snakker i et minut, hvor han er fuldstændig rolig. Ja. Roser United, siger, vi var der ikke lige i dag. United fortjente det. Og så, han nævner selv det her med, at vi har ikke energien i dag. Ja. Og så spørger han jo bare ind til NC sådan... Jamen, hvordan kan det være, at intensiteten mangler? Og så flipper han bare. Så går han helt amok. Så er det bare som, jeg ved heller ikke, hvor den ligger. Det er smærkeligt, fordi det som NC gør, han snakker om mange kampe og så videre, Klopp. Og så er det som om, at NC supplerer jo bare med at sige sådan, oh, so too many games, about blah, blah, blah. Ja, ja, ja. Og så er det der, hvor Klopp han er sådan, ja, så står man bare. Det kunne godt for mig virke, som om der er en eller anden historie med dem. Altså, at han har stillet et dumt spørgsmål, måske på et andet tidspunkt, som han lige husker. Nej. Men den fejl har Klopp jo lavet før. Han er jo blevet sur på en journalist før. Hvor at det ikke var den journalist, han troede, det var. så om det er det, der er sket okay, igen, shit. Det skal jeg ikke kunne sige. Men, det var sådan at stå bagefter sådan, what is wrong with you? Og NC, han står bare sådan rigtig sådan, jeg står bare og kigger, Why so provoked? Ja. Det er også en uheldig. Det ser ikke godt ud. Jeg synes, det er en uheldig situation. Ja, det klæder ham ikke. Nej, det er ærgerligt forklaret, fordi der er faktisk mange gange, hvor jeg forsvarer ham i de situationer der, for jeg kan godt forstå, at en journalist kan være pisse irriterende. Men det, jeg sad sgu og tænkte, jeg var også sådan, det var ikke noget dumt interview. Nej, jeg kunne da godt forstå, hvis NC havde sagt sådan, so you sad for losing today. Ja, så havde jeg da godt forstået sådan, okay, hold lige fucking kæft. Ja, ja, enig. Men, jeg synes også, jeg synes, det er mærkelige reaktioner her. Det må jeg sige. Ja. Det mister lidt charme, men sådan er det jo. Ja. Det er godt, han skal retire. Ikke længere. Jeg tror altså ikke, han retire, man. Det er jeg ked at sige. Han tager en pause. Han tager et års pause, og så... Ja. Så er det Deutschland, eller hvad? Og så Liverpool i krise, og så... He's back. Det bliver sygt. Det er sygt, men det tror jeg ikke. Nej. Jeg håber, at Liverpool finder en manager, som kan sidde lidt så lang tid, hvis ikke længere. Ja, det er jo altid drømmen, kan man sige. Ja, fair. Ja. Så. Ja, vi mangler en FA Cup-kamp, faktisk. City Newcastle. Okay, Bernardo laver to. Ja, men der har de også prolog. Det er prolog, det der. Newcastle har to skud på 90 minutter. Ja. Bernardo Silva's mål laver prolog. Begge to. Jeg har ikke set dem. Jeg så bare to afretninger. Ja, han tror jeg bare rundt, okay, og så jeg blev rettet. Ja. Det var ren JK-mål, eller? Ja. Det er det, du altid skoer. Jeg ser altid dine footchamps-videoer, og det var... Jeg tror, han mente i virkeligheden. Jeg mente i virkeligheden. Også det. Det er bare sygt at sige. Ja.
Men ja. Så vi har 2 semifinaler der. Ja. Som skal spilles på Wembley, hvilket jeg ikke forstår noget af. Men, det er altså lidt skørt. Men det er United mod Coventry, for først og fremmest. Man bare sige, United, det er en kæmpe, kæmpe gave for... Ja, den skal de bare gribe ud. Og skabe et trofæ i den her sæson. Må jeg sige noget? Er jeg den eneste, der har tænkt efter lodtrækningen, at United er klart det hold af de tre, der har størst chance for at tabe til Coventry? Er jeg den eneste, der tænkte det? At United, det kunne godt ligne dem at fuck op til et hold fra en dårlig række. Også, men ja. Jamen Chelsea, det er bare sådan, de har lige slået Leicester. Så tænker jeg bare, så taber de ikke til Coventry. Men det er rigtigt. Også fordi, hvor altså, United, det er sådan, Middlesbrough sidste år og sådan noget der. Den kan drille. Vi har mødt mange sådan championship hold den her sæson. Vi har taget os af dem. I har faktisk gode Rex mod. Vi har taget os af dem. Come on. Der er Twitter-video, der trender lige nu, hvor der står sådan Chelsea, når de ved til championship hold, og så er det bare Barcelona for 2010, der bare står klar. Det er sjovt. Enzo, han baller, når det er championship. Det gør han. Det kan være det andet, han skal spille. Ja. Men jeg glæder mig til at se Coventry, fordi altså, det vil bare kunne noget. Ja. Championship-hold i finalen jo. Det er også det, fordi der er psykopres på United, fordi de kan kun fuck up. Ja. Præcis. Det er jo faktisk ligesom Arsenal Porto der. Enten så skuffer de hele verden, og ellers så er det bare sådan, som det burde være. Ja. Der er ikke noget at vinde nærmest for dem. Nej. Altså jeg er helt enig i, Chelsea, at vi trækker City, er opvist den sværeste modstander på papiret, men jeg er sygt godt tilfreds. Også fordi på en neutral grund, ikke? Og det er Chelsea. De har drill City. Vi har spillet 2 gange med dem denne sæson. Mm. Jeg synes, det er en kamp, hvor jeg sådan lidt, jeg ser bare frem til den. Fordi hvis vi tager, så er det sådan, City, okay, fint nok. Og hvis vi vinder, så står vi i en fucking finale mod United eller Coventry, hvor Sergio sagde, dem skal vi slå. Okay. Boom. Altså 11. plads Chelsea skal slå 6. plads United. Ja. Ja. Jeg svinede dem til sidste uge. Jeg kommer til at blive ved. De burde ikke ligge, hvor de gør. Hvis det bliver Chelsea United i en finale, så skal vi lave overtjening på den. Ja. Jeg vil også gerne. Altså, jeg gider ikke. Det kunne være en fed finale. Jeg gider ikke have City vinder mere. Ej, det forstår jeg også godt. Coventry, mand. Coventry Chelsea i finalen. Og så altså, det vil jeg faktisk... Det er det værste, der kan ske. Fordi så er det os, der kan fuck up. Det er pludselig. Nej, fuck aldrig. Nå, lider, om jeg skal lave. 2010 mod Chelsea. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja, men vi er også fucking lort i finaler på Wembley. Hvis det bliver fucking Chelsea Coventry i finalen, så skal jeg købe med Coventry, tror jeg. Troy. Det er Coventry, der sidder i morgen. Så vil jeg gerne have Victor Gyokeres, eller hvad han hedder bagpå. Hvad mener du? Kæmpe chef. Er han ikke nede i Portugal? Jo, men han var for Coventry. Ja. Ja. Han var baller. Baller han bare nede i Portugal. Ja. Jeg brugte ham jo på vores års 1000-challenge. Så random. Ja. Han var miskin. Han er god. Jeg tænker, du ramte ham også. Et par gange. Ja. Og mange gange misset. No. Så er det. Var det det? Det tror jeg faktisk, det var. Ja. Yeah. Vi har været rundt omkring. Vi kan selvfølgelig lige predict nogle landskamp. 0-0 bare Danmark, by the way. 0-0 bag. Danmark, Schweiz. Så tror vi taber. 1-1. Jeg sagde det først. Jeg sagde det på stream i går. Okay. Så siger vi taber 3-0. Og jeg ved ikke, hvornår vi skal med ferien, om det er inden af Stus podcast. 0-0. 1-0 til Danmark. 4-0. 2-0 Danmark. Nå, jamen så var det også det. Lige 4 timers underholdning ind i folks ører. Jeg håber, I kunne lide. Hvis I kunne, så må jeg gerne smide et like. Begge, han er tilbage næste uge. Og så skal vi... Hvis der kommer 100 likes. Kom nu, Begge. Hvis der kommer 100 likes, så er Begge tilbage. Begge, han er vores landsholdspause-vikar. Ja. Sygt, at jeg får det job. Jeg hader landskampspause. Jamen, vi snakker jo heller ikke om landskampspause. Det er derfor, vi distraherer dig bare, så du gør derhjemme. Ja, ja, det er rigtigt. Jeg kan ikke arbejde. Jeg tjener min 30 kroner. Vi håber, du får lidt mere for, ja, vi for den her. Vi satte lidt mere. Jeg håber, jeg fandme også. Tro mig, det håber jeg også, for vi får lige mange procent. Ja, præcis. Men ja, hvis I kunne lide det, smid like, subscribe, 5 stjerner på Spotify, og tjek de sociale ting ud. Mig? Ja, især Matt. Det vil man blive glad for. Man, og så ses vi i næste uge. Return. Første gang, vi har lavet 4 måneder med Begge. Nej, første gang, du har lavet podcast. Første gang, jeg har lavet podcast med Begge. Det er sådan der. We got this. Come on, Esbjerg. All the way. Maja Kraus, vi er tilbage på skraldemændene næste uge. Skal på jer selv. Tænk det til ham. Peace.